lille smule over tid, men vi har prøvet at lægge lidt luft ind i programmet. Nu har jeg holdt arrangementer for gange her det sidste års tid, og lært, at det skrider altid meget nemt. Så jeg har prøvet at lægge lidt luft ind, så man ikke vi godt kan indhente det. Ja, det skal jeg gøre mit bedste for. Fungerer det nu? Nogenlunde nede bagved? Godt. Jamen, godmorgen og velkommen til konferencen Tilgængelig Turisme fra plan til praksis. Jeg hedder Tobias Nyhus Jensen, og jeg er national ekspert for Danmark i Accessible EU. Det er Europakommissionens ressourcecenter for tilgængelighed. Og så arbejder jeg også til dagligt med digital tilgængelighed hos softwarevirksomheden Siteimprove, som også er vært for os her i dag. Accessible EU arbejder i hele Europa med at samle viden og dele gode løsninger og og forbinde mennesker, der arbejder med tilgængelighed af den ene eller anden art. Og i dag der har vi så konference med fokus på turisme, kultur og oplevelser. For hvis man tænker over det, så handler turisme i virkeligheden om noget meget grundlæggende. Det handler om at kunne deltage i samfundet. At man kan rejse og opleve steder, besøge museer, spise på restauranter, være en del af fællesskabet. Men for mange mennesker er det stadigvæk ikke rigtig en selvfølge, at man kan det. Nogle steder, der er det de fysiske rammer, der gør det svært. Andre steder, der er det information, der mangler. Og nogle gange er det bare små ting i planlægningen, der gør forskellen mellem, hvad der er en god oplevelse, og en oplevelse, der aldrig rigtig bliver til noget. Og derfor har vi samlet en række mennesker her i dag, som arbejder med turisme, kultur, oplevelser, hospitality fra forskellige vinkler. Vi har destinationer, hoteller, museer, virksomheder, organisationer, og også folk, der arbejder med teknologi, design og brugeroplevelser. Og det er jo så både vores speaker-line-up, men det er også jer, der er med her. Det er jo et netværksarrangement. Så det er jo tænkt ind, at der er god mulighed for os at have nogle spændende samtaler, at lære hinanden, også på kryds og tværs. Fordi mange af de udfordringer, som et museum står med, kan et hotel også have. Nogle af de løsninger, der dur for den ene, kan også dur for de andre. Så I udgør tilsammen et ret stærkt økosystem omkring oplevelsesøkonomien. Vi er omkring 50 mennesker her i rummet i dag. Jeg har prøvet at køre temperaturen så meget ned, jeg overhovedet kan. Så det bliver godt indeklima. Og der er endnu flere, der følger med online via livestream. Der bliver ikke filmet direkte på jer. Det er talerne, der er on the spot. Men uanset om man sidder her i salen eller følger med på afstand, så stort tak, fordi I har valgt at bruge dagen sammen med os. Jeg har talt med flere af jer derude, og det er ret at høre, at der er en stor passion for det her emne. Og det er et emne, jeg har glædet mig virkelig meget til at dække. Mine andre 4 arrangementer, jeg har holdt indtil videre, har været om alt fra AI og tilgængelighed, altså meget tech-vinkel, hvordan man sørger for mennesker med handicap i tilfælde af kriser. Så det har dækket meget bredt. Men jeg synes, det her emne er så væsentligt for et samfund, at vi får tænkt alle ind i kultur og turisme og oplevelser. Så formålet med dagen er egentlig ret enkelt. Vi vil gerne gøre arbejdet med tilgængelighed mere konkret, mindre abstrakt og mindre skræmmende, tror jeg også. Især måske, hvis der er nogen af jer, der ikke har arbejdet så meget med det endnu, og alligevel er dukket op, fordi I tænker, det kan noget. Og så i stedet vil vi jo gerne vise, hvad man kan gøre i praksis. For tilgængelighed handler ikke kun om regler og krav. Der er mange, der er underlagt lidt nyere regler og krav. Men det handler jo om bedre oplevelse, bedre service, bedre værtskab, og i mange tilfælde også om at nå et større publikum, et større marked. Hvis nu I skal rapportere tilbage til nogen, der mest er interesseret i en forretningsvinkel. Så forhåbentlig går I herfra med nye idéer, nye kontakter på LinkedIn, og forhåbentlig også en række konkrete ting, som I har lyst til at afprøve i jeres egen organisation. Lidt praktisk info. Der bliver serveret mad her udenfor kl. 12. Det er også vores første rigtige pause undervejs. Vi lader døren stå åben undervejs. Det er også bedre for indeklimaet. Og man lister altså bare ud og tager kaffe eller andet, hvis man har brug for det, selvom der ikke er pause.
Det skal man have lov til. Der er toiletter tæt ved. Der er en gang her, lidt lige ud, men hvis man holder lidt til venstre, så er der toiletter på højre hånd. Nu er de første døre. Også et handicap-toilet. Lige uden for lokalet her til højre, der har vi sat en lille udstilling i dagens anledning. Det synes vi var passende og lidt meta. Så der kan man gå på opdagelse, og der er brochurer, og der er ting, man kan få i hænderne. Så tanken er, at man kan opleve forskellige idéer og løsninger på tilgængelighedsproblemer og blive inspireret. Vi har for eksempel forskellige tårne og varetegn fra København, så man kan mærke dem taktilt. For eksempel hvis man ikke kan se, så kan man stadigvæk opleve dem, hvis man er på rundtur. Jeg vil gerne udfordre jer det her, også udfordre dem, der bor her i bygningen til daglig til de sidste par dage. Prøv at se, hvor mange af dem I kan genkende selv. Der har endnu ikke været nogen, der har gættet alle, eller genkendt alle bygningerne. Og man kan løfte dem, og så i bunden står der svaret, men lad være med at snyde. Og hvis man virkelig føler sig overlegen, så kan man jo prøve at gøre det med lukkede øjne. Ja, så gå endelig på opdagelse derude i pauserne. Nu nævnte jeg, at Accessible EU er Europakommissionens ressourcecenter for tilgængelighed. Vi har eksisteret i snart 4 år. Jeg har haft rollen siden sidste år, og vi håber, at vi får lov til at blive ved med at eksistere, for vi synes, at tilgængelighed er et væsentligt emne at holde fokus på. På skærmen kan man se en QR-kode, som fører til vores Community of Practice på LinkedIn. Og det er et super godt sted at følge med, hvis man har lyst til at holde sig opdateret om tilgængelighed, hvilke gode løsninger andre har fundet på, hvilke kommende events man kan følge med i rundt omkring Europa. Nogle lande holder mange events på engelsk. Vi prøver at holde dem på dansk, så det er mere lokalt. Man kan også følge med på X eller på Facebook, hvis man foretrækker det, der hedder profilen EU_social. Og jeg skal huske at tale højt. Og på hjemmesiden accessibleeu.eu, der ligger der online-kurser, kommende arrangementer og en ret omfattende samling af eksempler på gode praksiser fra hele Europa. Og jeg skal faktisk sende eksempler ind fra Danmark hvert år. Så hvis I sidder med et eller andet, I har publiceret, eller en artikel, eller noget, I har skrevet om, hvad I har gjort. Hej Lars. Jamen, så må I gerne sende det til mig, fordi så hjælper I mig med at gøre mit arbejde, og så kan det komme op og ligge i deres database med et link hen til jeres, og så vinder alle. Formålet med Accessible EU er ret enkelt. Det er at dele viden og fremhæve gode løsninger og forbinde mennesker, der arbejder med at gøre samfundet mere tilgængeligt. Og jeg nævnte, det var mit 5. event som national ekspert siden sidste sommer. Jeg har ikke holdt events før, så det har været en spændende læringsproces. Og på tværs af alle EU-lande, der holder vi hvert år 88 events i alt. Altså ikke mig, men alle eksperterne på tværs. Så der er godt gang i den, og de har gjort det siden 23, så der er masser af materiale at dykke ned i. Der har også været andre events om turisme, bare fra andre lande, med lidt andre vinkler på det, som man med fordel kan se. Nok om det. Jeg vil rigtig gerne lige takke Access for All, som er repræsenteret i dag af Jeanette Lemke. Hende skal vi høre fra lige om lidt. Hun har været min medsammensvorne i at få stablet det her på benene, og det har været helt vildt værdifuldt, fordi hun kender turistbranchen indgående. Jeg ved en masse om tilgængelighed, men ikke nødvendigvis så meget om turistbranchen. Så det har været virkelig uvurderligt. Og selvfølgelig stort tak til Siteimprove, som er vores sponsor i dag. De har også lagt lokaler til, som nu er der lige kørt ned for lyset her. Jeg tænker, når solen flytter sig lidt, så ruller vi op. Det er en ret unik udsigt, der er herfra. Inden vi går i gang, så skal jeg huske jer på, at I meget gerne må tjekke ind. Jeg håber, de fleste af jer her er blevet punket for at gøre det, da I tog et navneskilt. Hvis man er online, må man rigtig gerne gøre det. Det er nok det sværeste for mig at prøve at sikre, at folk online også gør det. Men I bliver ikke spammet af noget her ved at tjekke ind. Det gør, at det viser EU, at der kom folk til mit event, at der var folk, der så med, og nu flere, der ser med, nu mere får jeg lov til at lave flere events. Så jeg håber virkelig, at hvis der er nogen af jer, der ikke har gjort det endnu, så er der et skilt ude ved frokostbordet, hvor man gerne må gøre det i pausen, og folk online må virkelig gerne også lige tjekke ind. Ja. Og vores første punkt på programmet, til dem af jer, der har nærlæst det, så skulle vi have haft en politisk åbning. Og hun er desværre blevet forhindret på grund af sygdom i familien. Så det var et kortere oplæg,
Så det køber os lidt tid, og vi går direkte til Jeanettes oplæg i stedet. Og du vil sætte scenen for, hvad tilgængelig turisme vil sige, hvad det er for noget. Og måske kan du også sige lidt om, hvad Access for All er. Ja, det kunne jeg godt. Ja. Det kunne jeg godt. Fedt. Så, tak. Så får du den her. Tak, Tobias. Og det er lidt ærgerligt, at vi ikke har den politiske vinkel på, for det kunne være super godt lige at starte med at sige, hvad er der egentlig af lovkrav her i landet, som vi skal tage hensyn til? Fordi hvis I sidder og føler, at I ikke rigtig har oplevet nogle af de her event før, som handler om tilgængelig turisme, så er det fuldstændig rigtigt. Vi begynder først at rykke nu. Da jeg startede med at tale om det her for små 3 år siden, der var der fuldstændig blank skærm de fleste steder. Men nu begynder det at rykke. Og jeg vil sige, der er en international, nærmest global konference om tilgængelig turisme. Den har været der 3 gange nu, og den startede lige før corona og har lige afholdt 3. Så den har haft sådan et hul, hvor der er intet der sket. Men den er derude i verden, så det begynder også at rykke der. Og der tror jeg, at vi er mange her, der skal med næste år, eller om 2 år, hvornår det nu er, de holder den. Så tak fordi jeg må komme. Og i forhold til det politiske lovkrav, så lige nu er der ikke mange lovkrav i det danske system i forhold til tilgængelig turisme. Der er vores byggereglement. Det er en ting. Og det gælder for alle jer, der skal have bygget noget nyt i forhold til jeres turismeerhverv. Hvis vi bare får renoveret, så er der faktisk ikke nogen krav om tilgængelighed. Så der må I bare gerne selv finde på noget. Den er lidt interessant. Men EU er kommet med deres digitale tilgængelighedslovkrav, som du også kommer til at tale meget mere om, Tobias. Og den påvirker også turistbranchen. Og så er der blevet lavet et nyt EU-handicapkort, som er ved at blive indfaset, og som vi skal forholde os til i det her land i 28. Men rent politisk er der ikke nogen, der rigtig har talt om det nu. Jeg kan ikke finde nogen steder, hvor de har talt om det. Den kommer til at ligne vores ledsagekort, sådan som jeg tolker det. Så den har også indflydelse på det hele det her område omkring tilgængelighed og adgang for mennesker, der har en udfordring, og som skal have lov til at komme med en ledsager gratis osv. Alt det, som ledsagekortet indtil nu har. Det havde jeg håbet, at hun kunne have fortalt os lidt om, men nu var det lige en lille kort indflydning til det. Og så hvis der er nogen, der ved meget mere om det politiske, så er jeg meget sulten for at få mere. Men tak fordi jeg må komme. Jeg vil fortælle jer lidt om tilgængelig turisme. Hvad er det begreb? Fordi det er jo sådan et lidt fluffy begreb eller et koncept. Og jeg hedder som sagt Jeanette Lemke. Jeg er iværksætter med min lille virksomhed Access for All, som jeg har haft nu i små 2,5 år. Jeg er rådgiver inden for tilgængelig turisme og holder oplæg om tilgængelig turisme. Men det, som kommer til at rykke for mig, det er, at jeg har fået nogle EU-penge, er i gang med at udvikle et digitalt AI, eller et AI-system, som kan hjælpe jer turistvirksomheder til at markedsføre jeres tilgængelighed direkte til de mennesker, som efterspørger tilgængeligheden. Og meget mere om det, når det er ved at være på plads. Jeg rykker her først i juni måned, og så er vi fuldstændig online. Eller ikke online, så er vi fuldstændig kørende sidst i august. Det glæder mig til at fortælle jer meget mere om. Så er jeg oprindeligt uddannet sygeplejerske, og har måske så derfor lidt fokus på det her område. Har en Ph.D. i sundhedsarkitektur, så jeg har arbejdet meget med bygninger og helbred. Og hvordan bygninger også kan gøre syge, men de kan også gøre sunde. Dejligt. Så er jeg sklerose, og så er jeg futurist. Og det betyder, at jeg har lært at spotte trends om fremtiden, så jeg kan simpelthen se ind i fremtiden. Og jeg vil sige til jer, der arbejder med tilgængelighed inden for turistbranchen, som er gået i gang, eller som brænder for at gå i gang nu. Fremtiden ligger smuk, dejlig, klar til jer. Fordi de næste generationer, generation Z og generation Alpha, de unge mennesker, de vil inklusion. De vil det globale. De vil ikke finde sig i, at der er mennesker, der bliver ekskluderet. Heller ikke i turisten, når man er turist. De vil som turister se, at alle mennesker har adgang. Så hvis ikke I arbejder med jeres tilgængelighed i fremtiden, så risikerer I simpelthen at miste den gruppe. Og det er en stor gruppe af jeres fremtidige gæster.
Det er en stor gruppe af jeres fremtidige medarbejdere. Og så er der også nogle af dem, der skal købe jeres virksomhed efterfølgende. Så det kan faktisk godt betale sig allerede nu at begynde at tænke den her tilgængelighed. Og hvad er det så for nogle af dem, vi snakker om? De her fremtidens kunder, fremtidens gæster, som kan give mening for jer som turistbranche. Jamen, vi siger, at omkring hver fjerde dansker har en eller anden form for fysisk, psykisk, motorisk eller sensorisk en udfordring. Jeg kalder det en funktionsreduktion. Det hedder det. Menneske med funktionsreduktion, det er det hedder, og det er langt. Og det er lidt svært og så videre, og derfor kommer man hurtigt til at sige mennesker med et handicap. Men vær lige opmærksom på, at hvis man siger, at mennesker har et handicap, så er det ikke mennesket, der har et handicap. Så er det et eller andet, der forhindrer dem i at kunne deltage, som gør, at de har et handicap. Så det hedder faktisk mennesker med en funktionsreduktion. Eller gæster med en funktionsreduktion, for jeres vedkommende. Så hver fjerde, det er 700-800.000 i Danmark. Vi kender alle sammen en. Langt ude, tæt på. Har en i familien måske. Så er der 135 millioner europæere, og det er ikke fordi, de alle sammen har tænkt sig at rejse herop som turister. Men en god del af dem vil gerne. Og der er faktisk mange i Tyskland, og de har gode penge, og de vil gerne komme herop som turister. Så er der 1,1 million folkepensionister. Det var der i hvert fald i 24. Og det er ikke fordi man bliver ældre, at man så bliver handicappet eller får en funktionsreduktion, men så dog alligevel. Altså en rollator er der, når man kommer lidt op i alderen, er der noget, der bliver efterspurgt. Så kan man hurtigt komme til at føle, at man faktisk ikke kan deltage. Og så er der bare lige alle dem der med barnevognen, som også godt kan lide, at der er niveaufrit. Bare sådan en lille ting. Dem er der også mange af. De allerfleste har faktisk en god økonomi. Og for mange gælder også, at de kan komme som helårsturister. Og jeg ved fra jer i branchen, at I snakker om, at skuldersæsonen, altså uden for højsæsonen, der er det svært at få gæster. Det er det, de kan. Og de kommer, og de rejser ikke alene. De allerfærreste med en eller anden form for funktionsreduktion rejser ikke alene. Så de kommer 2 eller 4, og hvis de får en dårlig oplevelse et sted, så går det ikke ud over den ene person, så går det ud over dem alle, der er i den gruppe. Så det kan godt betale sig at arbejde med tilgængeligheden. Jeg vil rette jeres opmærksomhed mod en ISO-standard, som kom i 21, og det er derfor, jeg holder det her lille oprig om, hvad er tilgængelig turisme, for den hedder faktisk tilgængelig turisme. Den er på engelsk bevares, men den hedder turisme og relaterede services, tilgængelig turisme for alle, krav og anbefalinger. Og I kan finde den inde på Dansk Standard. Og grunden til, at jeg viser jer den, det er fordi, hvis I sidder derude i jeres virksomhed og tænker, hvordan i alverden kommer vi i gang, så kunne det her være et eksempel. I kunne gå ind og hente den, hvis I tænker, er der overhovedet skrevet noget om det her? Det skal jeg hilse at sige, det er der. Den er lang, og der er rigtig mange gode idéer. Det er altså krav og konkrete anbefalinger til jer, som har en turistvirksomhed. Og det er alle sammen ud fra universel design-principperne, som EU har skrevet under på, at det er den måde, vi arbejder på med tilgængelighed på. Den er lavet til alle aktører i turistbranchen, så det er helt fra, man starter hjemmefra og sidder på booking.whatever det hedder alt sammen, og prøver på at finde en rejse. De er også inkluderet i det her. Til dem, som transporterer os, når vi skal ud og lege turister, til der, hvor vi sover, der, hvor vi spiser, der, hvor vi har de fede oplevelser, og til vi kommer hjem igen. Så det er hele den rejse, der bliver arbejdet med her, og der er tilgængeligheden i det beskrevet og i detaljer. Men så har man også tænkt ind her de nationale strukturer, og det er jo både det nationale, men også vores kommuner. Så hvordan sørger kommunerne for, at der er en tilgængelighed? Hvad skal de arbejde med? For det nytter jo ikke noget, at vi har nogle gode turistvirksomheder, men hvis ikke man kan komme dertil, så er vi lige vidt. Og det er jo det, mange turister også giver udtryk for. Det er fedt, men der er brosten overalt, så hvordan kommer vi videre herfra? Så de er også tænkt ind. Destinationsselskaberne er også tænkt ind her i deres rolle med, hvordan kan man støtte hele den her branche. Så der er rigtig bare at gå på opdagelse i. Den er på engelsk, som sagt. Det er meget tekst, og den koster også nogle penge. Men sådan er det jo med ISO-standarder. Men den ligger i hvert fald derinde til jer, hvis I vil have den. Det, jeg har gjort lige nu, det er at plukke nogle ting ud. Jeg giver lige nogle små lavhængende frugter nu her, som I kan tage og gå hjem og arbejde med det samme. Jeg har gjort det i 4 områder. Ja, Ulla. Jeg sidder i Dansk Standards udvalg. Der kan du se. Så du har været med til at lave den, Ulla? Ja, altså vi laver den jo ikke. Vi læser det, der kommer. Og godkende det rigtigt andet internet. Ja. Vi skriver den ikke. Nej, godt. Vi sidder i det udvalg i internationalt standard. Godt. Tak. Jeanette, vil du gentage? Fordi vi har ikke mikrofon på...
Det var Ulla fra God Adgang, som fortæller, at hun faktisk har siddet inde i Dansk Standard og har kigget på den her og godkendt den. Så hvis I har nogle spørgsmål til, i forhold til selve standarden, så kan I spørge Ulla her bagefter. Og til jer, der ikke kunne se, så har Ulla en meget, meget smuk, sådan rosa, lys, mørk rosa poncho på. Hvad? Hjemmehæklet. 4 områder, jeg vil komme ind på. Den første, det er kommunikation. Kommunikation. Kommuniker ærligt, fordi så kommunikerer I også troværdigt. Og det står lidt mellem linjerne i den her ISO-standard. Men det er det, jeg hører jer derude sige også, og det er også det, jeg hører fra turisterne. Fortæl nu, hvad det er, I har af tilgængelighed, eller ikke har af tilgængelighed. Lige så godt. Skriv det ærligt. Her kan du, der er 2 trin op til restauranten. Eller ja, vores hotel er fuldstændig niveaufrit, men vi har 8 trin op til hotellet. Sådan nogle ting. Beskriv det ærligt, fordi det betyder, at I fremstår troværdige. Det er ikke det samme, som I skræmmer de potentielle gæster væk. Så er vi bare sikre på, at når de kommer på besøg, så ved det, hvad de er op imod. Så den her troværdighed er utrolig vigtig for jer, og især jeres beskrivelse på jeres hjemmeside. Og der kommer vi til det næste. Digital tilgængelighed, som Tobias vil fortælle jer om lidt, og som jo også er noget, I skal tænke på i forhold til jeres hjemmesider, fordi de er ikke altid lige nemme at finde rundt i. Fysisk adgang. En helt nem lavt hængende frugt er at kigge på jeres ruter igennem jeres hotel, restaurant, oplevelsessted, eller hvis I skal busstation. Kig på de niveaufrie, men også de objektfrie zoner. Prøv at se, om I kan lave en. Det er godt for jer. Så kig på jeres skiltning. Kan man overhovedet se, hvad der står? Hænger den, så man kan læse, hvad der står? Er der lys på, så man kan se det? Al den form for skiltning. Og så har vi jo lige det spændende, som ligger herude også, en, som du ikke nævnte, men Eddie, som desværre ikke kunne være her i dag, men hans plade ligger herude. Han er i gang med at starte sin lille virksomhed op, hvor han laver 3D braille-printede nødudgange, så man kan orientere sig på kort, også selvom man er blind. Jeg har været på besøg ved flere turistvirksomheder, hoteller, oplevelsessteder, som er meget sultne efter at få et samarbejde med ham, fordi det her det kommer til at rykke, det er ingen tvivl om. Så hvis I har nogle aktier at investere i ham, det kan vi ikke nu, men så tror jeg, det kunne være rigtig godt. Wayfinding, hele det overhovedet at kunne finde rundt i jeres område, det er, og det har ikke noget med at gøre, at man har en funktionsreduktion. Det er bare rigtig dejligt, at man kan finde rundt. Så prøv lige at nærstudere den. Kan man finde rundt hos jer? Er wayfindingen i orden? Det er så fint. I forhold til jeres organisation, så vil jeg sige, uddan og træn jeres medarbejdere, det er så vigtigt, når de ringer ind til jer og spørger, hvordan er handicap-badeværelset? At jeres medarbejdere så siger, jamen det er rigtigt, der er faktisk et niveau op til brugskabinen. Så noget skal de vide. Fordi hvis det første er det, man opdager, når man kommer ind på badeværelset, så bliver man lidt træt og ked. Og så kig på jeres brand, kig på jeres image. Fordi I kan ikke invitere alle mennesker med alle typer funktionsreduktioner ind hos jer. Men I kan godt vælge ud fra, hvad jeres brand og image er, fordi det gør også noget for jeres troværdighed. Og det er en måde for jer som organisation at starte med at sige, okay, hvad kunne vi godt tænke os at blive mega gode til hos os? Men under alle omstændigheder, så tjek lige jeres bookingsystemer, fordi det er jo der, man møder jer første gang. Kan man overhovedet finde hoved og hale i, hvordan man booker hos jer? Er der et telefonnummer, man kan ringe videre til en, som ved noget om tilgængeligheden? Og så jeres værtskab som det sidste, vil jeg nævne. Det lyder sådan lidt mærkeligt, at man med værtskab skal lave handicap-parkeringspladser. Men som Per, som senere kommer herop og fortalte mig fra start af, så det, at der er en handicap-parkeringsplads, det betyder, at man føler sig velkommen. Hvis man selvfølgelig har brug for en handicap-parkeringsplads, men det ligger lidt i det. Og selvom man ikke har, så signalerer det i hvert fald, at vi har taget hensyn til jer som mennesker. Og hvis ikke man har muligheden for at have en handicap-parkeringsplads, så prøv lige at kigge på, om I har plads til at lave sådan en drop-up-zone i forbindelse med jeres op ved indgangen, hvor man kan blive sat af, hvis man ikke er så godt gående, og så, eller ikke ser, så man bliver sat af der, og så kan man køre hen og parkere sin bil. Det er så god signalværdi. Så en anden lavt hængende frugt, det er, hvis I serverer mad, så
sørg for at servere allergivenlig mad i det omfang, det er muligt for jer. Der er faktisk rigtig mange mennesker, som har et handicap, siger jeg her i citationstegn, fordi de er allergiske over for en eller anden form for madvarer, gluten, skaldyr, nødder, og derfor har svært ved at vide, om de kan komme ind på en restaurant og rent faktisk få noget at spise, og måske derfor bliver hjemme. Så det er så nemt at skrive, ja, vi serverer glutenfrit mad, eller nej, vi gør det ikke. Det er også okay. Det kan man også gøre. Bare være ærlig og troværdig om det. Der er en del af de her 700.000 cirka mennesker, som har en form for reduktion, funktionsreduktion, som er inden for angstområdet, PTSD-området, hvor hjernen bliver udfordret meget nemt, også de kognitive. Og de har brug for nogle stille zoner. De vil gerne ud og opleve, men de har brug for at kunne trække sig og lige hvile hjernen ind imellem. Hvis I overhovedet har mulighed for hos jer at lave en stille zone et eller andet sted, så gør det. Og fortæl det. Ikke med I behøver ikke at gøre det med store skilte, men skriv på jeres hjemmeside, vi har en stille zone her, hvor I kan trække jer og sidde i fred. Lad hjernen op, og så kan gå videre på museet, eller hvor det nu er, man er henne. Det er så god signalværdi. Det giver så meget, som vi kalder street credit, i forhold til tilgængelig turisme. Det kan også være, hvis I er et museum, at I siger, at vi har stille tider, altså hvor der ikke er så mange tirsdag mellem 2 og 4, der er aldrig nogen, så kom der i stedet for. Det kan også være en måde at kommunikere på. Og så vil jeg lige den sidste her, det er hjælpsomhed. Og det er ikke fordi, det findes i jeres værtskaber, det er jo noget vås, fordi selvfølgelig er I hjælpsomme som værter på jeres turiststed. Men det, jeg begynder at opleve nu, og det er guddommeligt, det er nogen af jer begynder at skrive på jeres hjemmeside. Frederiksberg-museerne, Østfynske museer gør det. Vi bor i fredede bygninger, og vi kan ikke lave en disse om på tilgængeligheden her, for vi må ikke røre husene, og så er det vi mega kede af. Men hvis I kommer og har brug for hjælp, så sig til, så vil vi meget gerne løfte jeres rollator op, eller så finder vi ud af at løse det for jer. Det er fantastisk. Gør det. Det er ærlighed og troværdighed på allerhøjeste plan, og så fortæller I, at I er opmærksom på, at nogen har nogle behov, og I vil gerne imødekomme dem som ganske almindelige mennesker. Og der, ja, igen, det er en lavt hængende frugt, og den kommer til at give os så meget, når vi bliver skarpe på at få det beskrevet. Så kig på jeres hjælpsomhed. Jeg er sikker på, at I har nogle fantastiske medarbejdere, som gerne vil hjælpe. Lige til sidst. Opfølging. Tilgængelighed er det muliges kunst. I kan ikke alt. Bliv gode til det, som jeres bygninger kan levere. Og være ærlige og troværdige om det. Og så som turistbranche vil jeg sige, arbejde sammen. Jo flere af jer, der har noget tilgængelighed, jo flere af jer bliver løftet i forhold til tilgængeligheden generelt. Og igen, stille lidt krav til kommunerne og sådan noget om også at lave tilgængelighed, sådan så at fortov og sådan noget måske er sådan, så man rent faktisk kan komme hen til jeres bygninger. Og så kan det her med tilgængelighed altså bare betale sig helt vildt, fordi tilgængelighed er jo ikke kun for de få, der har behovet. Det er for alle. Det er jo ikke for ingenting, at man på golfbanerne, bare fordi alle går rundt med en golfvogn, at man så også der synes, der er fantastisk tilgængelighed, fordi lige pludselig så kan alle jo komme rundt. Så det er for alle jeres gæster, og det er én ting, det er godt værtskab, men det er faktisk også en god forretning, det her. Fordi der er lige pludselig en gruppe af mennesker her, vi siger 700.000, 135 millioner, det er jo ikke fordi, de vælter ind alle sammen, men som gerne vil deltage, og som har pengene, og som har lyst til at være gæster hos jer. Så arbejd med jeres tilgængelighed. Gør det sjovt, gør det ærligt, og gør det troværdigt. Tak. Tak, Jeanette. Det var en rigtig fin indflyvning, synes jeg. Der var meget, der resonerede. Nogle af jer har til huse i Taastrup i handicaporganisationernes hus, som er sådan et godt eksempel på altså mange af de ting, hvordan man virkelig kan lave et sted, der nailer den. Første gang jeg besøgte det, der blev jeg opmærksom på med det, du sagde med parkeringspladser. Jeg har ikke prøvet før, at det der med at opleve, at jeg skulle gå 20 meter for at komme derhen, fordi alle parkeringspladserne foran bygningen var reserveret.
Det er jo stærkt, og det er jo sådan, det bør være, selvfølgelig. Ja. Men det, at jeg registrerede det, siger også noget om, hvor sjældent det er. Ja, præcis. det sker, Præcis. Det er helt rigtigt. Er der 46? Sådan. Okay. Ja. Det er godt. Ja. Stillezoner synes jeg også er noget, som jeg også selv har gjort brug af på det seneste. Jeg synes, der er flere og større konferencesteder, der begynder at have det. Jeg var i forum til noget, hvor at man også lige kunne gå ind og lige klare hjernen. Ja. Så det kræver ikke nødvendigvis så meget, tænker jeg, at setup. Nej. Så. Nej, ofte er det jo rum, der bruges til noget andet også. Ja. Det kan sagtens være. Ja. Er der nogle spørgsmål til Jeanette? Lars? Hej, Lars. Hej. Hej, Lars. Det er mere en kommentar, ja. Og det var helt vildt godt, så tak for det. Tak. Du nævnte det her med, at typisk så måske mennesker med funktionsnedsættelser rejser måske ikke alene, men er måske 2 eller 4 steder. Du siger, det er 2 eller 4, der får en dårlig oplevelse. Jeg synes også, det er ret vigtigt, at det også er 2 eller 4, der får en god oplevelse. Fordi jeg mener, der er noget vanvittigt loyalitetsskabende i tilgængelighed. Altså jeg taler ud fra mit perspektiv som blind og familiefar og så videre. Og det der, hvis jeg tager på ferie et eller andet sted, ikke? Så har vi måske 5 dages ferie på det her feriested, og de første 2 eller 3 dage, der er jeg fuldstændig på overarbejde på at forstå, hvordan er mine omgivelser, hvordan finder jeg rundt og sådan noget. Så det der, når man først finder noget, der rent faktisk fungerer for en, så er jeg i hvert fald personligt meget, meget tilbøjelig til at komme tilbage til det samme sted, i stedet for at kaste mig ud i og afprøve et eller andet nyt, hvor jeg ikke aner, hvordan det sker. Så bare, jeg synes, der er en vigtig pointe i, at jeg mener, at tilgængelighed på den måde kan være meget, meget loyalitetsskabende. Ja. Og det er en god pointe. Og det er faktisk også at Visit Danmark, når de har undersøgt det her og spurgt mennesker, som er turister med en funktionsreduktion, så er det også den at de faktisk er, som du siger, nu har jeg lige tabt ordet. Man vender tilbage. Trofaste. Ja, at man faktisk bliver trofaste kunder. Så man kan skabe sig en stor gruppe af trofaste gæster, som kommer igen. Ja, til dem online, Lars snakkede om den, hvordan man skaber loyalitet og tilbagevendende gæster. Ja. Jeg vil prøve at se bagefter, om jeg kan finde en mikrofon til salen, så vi ikke skal gentage det så meget. Jeg tror, der kan komme nogle gode snakke ud af det. Ja, det gør jeg. Har vi andre kommentarer eller spørgsmål? Helga. Jeg hedder Helga Mark, og jeg er Dansk Handicapforbund. Jeg har været med i et projekt, der hedder Naturen for alle, fordi man gerne vil have flere mennesker ud i naturen med funktionsnedsættelse, fordi at de mangler adgang ud i naturen. Og der har vi da fået stablet over 300 ruter op, hvor de er blevet fuldstændig gennemprøvet i hele Danmark, på at vi kan komme ud i naturen. Ja. Og det er i samarbejde med Naturstyrelsen her i Danmark. Så det hedder Naturen for alle? Natur for alle, Natur for alle er et projekt, du har... Natur for alle, ja. Og det gør så, at de kan gå ind, og så kan de klikke på et lille kørestolsikon på hjemmesiden, og så kan du bare gå ind og så fortælle, jamen, hvad skal min rute indeholde? Og så får du en rute placeret et eller andet sted i Danmark. Der er enten tilgængelig med stillezone, handicapparkering, handicaptoilet, eller hvad det nu end er. Og jeg vil sige, at det er noget, der også i den grad bliver efterspurgt adgang til naturen, også for vores turister. De kommer også og siger bare, hvordan kommer vi ud i naturen her i Danmark? Og de er i hvert fald i den grad fuldstændig blown away, at vi har så mega stor natur i en baghave til København, som vi har på Kalvebod Fælde for eksempel. Ikke også? Så det er sådan nogle ting, det er bare om at så melde ud, jamen det findes altså. Ja. Prøv nu at lægge mærke til det i stedet for. Ikke? Jo. Ja, det er jo ikke al natur, der er tilgængelig i dag, men det er jo et start, at man nemt kan gå ind og finde steder. Ja, nu har jeg jo arbejdet meget med Kalvebod Fælde. Jeg sidder i deres naturparkråd også, ikke? Og i de sidste 10 år har jeg virkelig arbejdet sammen med dem om at få det gjort tilgængeligt, og vi har fået lavet specielle ruter. De har endda gjort sådan, at mange af deres stenruter, hvor de har haft sådan nogle småsten liggende i stedet for, det er blevet til slåsgrussten i stedet for, stiger i stedet for. Ja. Og det vil sige, at det er meget nemmere for os at færdes på igennem de forskellige. Vi har ikke adgang til hele skoven, nej, det behøver vi heller ikke. Nej. Bare der er nogenlunde adgang de fleste steder, så er vi udmærket tilfreds. Og natur kan jo også være parken ved et museum, altså udearealer og sådan noget. Det behøver jo ikke være kan man sige, fri natur på den måde. Ikke? Så der er sikkert meget at lære af der for mange her. Tak. Katrine? Det er ved siden af. Ja.
Jo, altså faktisk så... yes. Jo, kan alle høre, hvad jeg siger? Godt, okay, godt. Jo, men det er fordi, altså faktisk så er det jo også, der er en ny undersøgelse, der viser fra den bæredygtige index, Sustainable Index, en international undersøgelse, som kom ud for en uge siden, som viser, at faktisk så i forhold til forbrugerne, eller kunderne, de straffer de forskellige brands for ikke at være bæredygtige og tilgængelige. Og det der er en ny undersøgelse, der viser, at det faktisk er 63% af de danske brands, som ikke er tilgængelige. Og straffen, det er en langvarig straf, som de så får, kan man sige, fordi det påvirker deres salg, kan man sige, og 5 år før, altså det var 5 år før, de får de kunder tilbage igen, så det handler om at investere i det her nu, hvis man gerne vil styrke sit eget brand og sin egen tilgængelighed, så skal man gøre noget nu. Det synes jeg også faktisk kan være en interessant undersøgelse. Ja. Og jeg tænker også, det er jo også den besøgendes netværk af familie og venner, og, altså, det er jo mere end bare personen, den enkelte. Ja. Tak. Ja, ganske kort. Ja. Jeg hedder Laura Wrang, og jeg vil gerne sige, at den auditive side af mødet med kunderne, det er måske en lidt underkendt, mulighed de fleste steder. Man tænker, jamen det står her jo, og vi har skrevet, og det ene og det andet. Men lige præcis det der med at få en auditiv beskrivelse, eller få en, hvor du siger, jamen den her video, som man jo ved lovpligt for alle danske firmaer fra sidste år, 28.6., skal være tilgængelige med videoer, når man gerne vil præsentere sit dejlige sted ude omkring, både udendørs omgivelser, men netop som Lars også bringer i spil, hvordan er det indendørs? Hvordan kommer man til de forskellige ting? At have mulighed for at få en beskrivelse, som også er auditiv, er ikke kun for de blinde, det er for rigtig mange andre grupper, som man også skal være opmærksom på det her med. Så det vil jeg bare lige sige, den auditiv, eventuelt med synstolkning, kan være en rigtig god hjælp til mange flere, end man måske lige tænker. Helt sikkert. Mm-hmm. Tak, Laura. Og hvis man får sådan et déjà vu eller et flashback, når Laura snakker til, at man er på vej på arbejde, så er det, fordi hun også er stemmen i S-toget. Tak. Sådan. Tak. Og Laura kommer også til at være ude i vores lille mini-udstilling herude, hvor hun også kan give nogle smagsprøver. Ja. Ja, der er... Ja. Tak. Hej, jeg hedder Nanna Margrethe, og jeg forsker i tilgængeliggørelsen af kulturarvsforvaltning og fredede bygninger. Og jeg synes, det er rigtig spændende, det Katrine siger med, med tabet af kunder, at det tager 5 år at komme tilbage. Og jeg føler med fredede bygninger, der har været en rigtig stor... jeg er også uddannet arkeolog, så jeg elsker fredede bygninger. Absolut overalt. Men jeg tror også, at det rigtig hurtigt bliver et skjold, man kan gemme sig bag, fordi der er en enormt vigtig bevaringsværdighed og en enormt stor historisk autenticitet, som man gerne vil opretholde. Men i takt med, at flere af de her steder alligevel bliver tilgængelige, så begynder den her undskyldning også lidt at falme og lyde enormt hul. Så hvis det er så langvarig en straf, og hvis det er så stor en befolkningsandel, som udøver den her straf, og det tager så lang tid at få kunder tilbage, så det er jo virkelig også bare et tegn på, hvor vigtigt det er at komme i gang med at tilgængeliggøre de her fredede bygninger. Ja. God pointe. Tak. Har vi flere markeringer? Ja. Kommer en mikrofon. Jamen, det er jo ikke fordi, at museerne ikke gerne vil. Mange gange så rammer de jo ind i, at kommunen er en hindring for dem. Fordi at byggereglementet eller byggetilladelserne ikke giver dem tilladelse til at lave de forbedringer med adgang til museet, som de gerne ønsker. Ikke også? Og det er så en forhindring, som vi som handicaporganisationer prøver på at gå ind og så være en formidler imellem kommunen og så museerne, og så sige, jamen prøv nu at høre, det her det er en gavnlig effekt for begge, både for kommunens indtægter og for selve museet. Ikke også? Så nogle gange så er det altså ikke fordi, at museerne ikke ønsker at gøre det, men fordi, at de bliver forhindret i det af simpelthen bureaukratiske
vrangvillighed, med at sige det på den måde, i kommunerne. Men det tror jeg tit, der kan være der kan være for mange barrierer for dem, der skal gøre det til, at det virker uoverskueligt eller umuligt. Men hvis man sidder og arbejder et sted og gerne vil og er i den situation, kan man så række ud? Ja. Altså i Dansk Handicapforbund sidder vi altid parat til at hjælpe. Fedt. Og vi har vores egen boligtrafikpolitiske udvalg, hvor vi er gratis vejledere til at komme ud og fortælle jer om både universelt design, om standarder og byggetilladelser, byggereglementer og alt muligt, ikke også? Og vi er fuldstændig gratis. Vi koster 0 kroner, så måske lige en kop kaffe, ikke også? Men det er så det. Men, det lyder fair, synes jeg. Men vi er altid klar til at komme og så fortælle jer om forskellige ting, og så være et bindeled mellem kommunerne også, hvis der er behov for det. Ja. Tak, Helga. Og jeg tror, at nu har vi ligesom... nu passer det med der, hvor jeg ifølge programmet skulle på igen, så vi går videre. Og det bliver jo akavet, for jeg skal præsentere mig selv, men jeg tror, at jeg har sagt nok om, hvem jeg er, så jeg vil hoppe direkte ind i min præsentation. Og brugte jeg 80% af min tid på introslidet, det tror jeg nok, jeg gjorde. Det er en sådan lidt lilla, lyserød, pastelagtig baggrund med en døråbning til en klar blå himmel, og så er der de her pixelagtige støvpartikler nærmest, der flyver ud. Og så står der, den digitale indgang tilgængelighed starter før besøget. Og jeg kommer til at have en del korte slides, som vi skal igennem, men jeg deler gerne præsentationen efterfølgende. Jeg tænker, man kan sagtens efterspørge og få præsentationer fra de forskellige oplægsholdere. Hvordan er lyden? Skal jeg lige op den en lille smule? Ja, så man må selvfølgelig endelig låne, det tror jeg alle oplægsholdere gerne vil have. Og man kan også se optagelsen bagefter, hvis der sidder nogle kolleger og ærger sig, når I kommer hjem og fortæller, hvor fedt det har været. Ja, og I markerer bare undervejs, hvis der er et eller andet, I lige vil byde ind med. Så mange steder arbejder jo seriøst med tilgængelighed, bygger ramper, installerer elevatorer, uddanner personale, laver bedre skiltning, og det er ikke en ny idé. I efterkrigstidens 50'er og 60'er, der snakkede man for eksempel om invalidevenligt byggeri. Men for mange gæster i dag, der er den første dør jo ikke en fysisk dør. Den første dør er hjemmesiden. Og hvis den dør er svær at åbne, så når gæsten måske aldrig frem til den rampe, man har installeret. Et besøg starter næsten altid digitalt. Jeg har arbejdet med det digitale i virkelig mange år, så det her oplæg var lige til højrebenet. Så jeg er biased, kan man også sige, men det er virkeligheden. Altså den typiske proces er jo, at man hører om et sted, man går ind og slår det op, man googler det. Hvad er det for noget, man vil se billeder måske? Så man besøger hjemmesiden, man prøver at finde praktisk information, og man overvejer, kan jeg være med? Og man beslutter sig. Så den digitale indgang ligger før hele oplevelsen. Så hvis vi vil skabe tilgængelig turisme og tilgængelige kulturtilbud, så skal vi også kigge på tilgængelighed før besøget. Forestil jer en interesseret besøgende, der er blind. Der er mange blinde, der bruger skærmlæser. Det er et stykke software, der hjælper med at navigere og kan læse for eksempel hjemmesider højt. Kan jeg lige få en hånd i vejret, hvis man har oplevet nogen, der bruger en skærmlæser før? Eller hvis man selv har brugt en skærmlæser? Der er et par stykker. Det er godt. 5-6 stykker. Hvis man bruger en skærmlæser, så får brugerne at vide, at de kommer ind på en hjemmeside for måske museet for AI-genererede PowerPoint-illustrationer. Jeg har virkelig brugt AI meget i den her. Men en skærmlæser fungerer faktisk rigtig godt, hvis hjemmesiden ellers er bygget ordentligt. Der er også rigtig mange ting, der kan gå galt. For eksempel billeder, der ikke har nogen alternativ tekst til at beskrive det. Hvis en skærmlæser møder et billede, der ikke er beskrevet i koden, så hører de i nogle tilfælde bare billede. Der er et billede her. Den skærmlæser, som jeg er til brugeren, når jeg tester, den læser hele filnavnet op, hvis der ikke er skrevet en alternativ tekst. Så man får https:// og det er heller ikke super brugbart. Det samme med knapper, der har ikoner og ikke nogen tekst. Måske har du en knap med indkøbskurv-ikon, en knap med et søgeikon, en knap med en stjerne, så man kan markere noget som favorit. Og er de ikke beskrevet i koden, så hører man knap, knap, knap.
Man kan jo forestille sig, at de fleste elevatorer havde knapper placeret tilfældigt og uden synlig tekst. Hvor sandsynligt er det, at man ville prøve sig frem? Hvor sandsynligt er det, at man ville vælge at undgå elevatorer i fremtiden? Jeg tænker, at jeg vil nok tage trapperne mere. En ting, jeg ofte ser, er også links, hvor der står klik her. Lidt det samme. Så læser skærmlæseren bare klik her, klik her, klik her. Men hvad kan man forvente af det, ikke? Og som seende kan jeg måske læse den omkringliggende tekst, og det kan man sådan set også med skærmlæser. Det er bare noget af en skattejagt, når man kun oplever et element af gangen i isolation. Med skærmlæser kan du også få en liste af alle links på siden, så du hurtigt kan hoppe hen til det rigtige sted. Og den liste vil så sige klik her, klik her, klik her, klik her. Så det er noget, mange kan overveje, simpelthen når man lægger indhold op på siden. Det er ikke super teknisk nødvendigvis. Medmindre man har fået lavet en hjemmeside, man ikke selv har adgang til at rette i. Hvis vi går ind i elevatoren igen, så har nogen været så sød at skrive klik her på alle knapperne, og jeg kan måske prøve at tælle mig frem til etagerne og prøve mig frem, men jeg føler mig stadigvæk ikke super tryg ved det, vel? Så kan vi sige, at personen er nået frem til din bookingside. Kan de bruge den med keyboard? Ikke alle kan bruge en mus. Og når din side virker med keyboard, så virker den også med en lang række andre hjælpemidler i udgangspunktet. Det er for eksempel også en hjælp med skærmlæser typisk, fordi det hænger sammen. Og med keyboard vil man typisk trykke på tab-knappen og så bevæge sig gennem siden. Det illustrerer jeg her, hvor man kan se en ring omkring det element, man er ved. Og det er ret væsentligt. Kan man se, hvor man befinder sig? Fordi hvis ikke, så er det lidt ligesom, hvis jeg blev bedt om at bruge en computer, hvor musekørsoren var blevet skjult. Det vil simpelthen ikke lykkes mig. Jeg kunne måske i et minuts tid med trial and error, men jeg vil også give op ret hurtigt. Så er der også noget, som kan de åbne, for eksempel en liste af lande med keyboard, eller virker den kun med mus? Det er der overraskende mange hjemmesider, hvor man ikke kan. Og som jeg sagde, nogle af de her ting kan løses, når en medarbejder lægger indhold op på hjemmesiden. Forhåbentlig har I et hjemmesidesystem, hvor man kan det her. Så hvis I arbejder med content, eller arbejder sammen med dem, der arbejder med indholdet, så burde I have mulighed for meget af det her. I burde for eksempel have et felt til at skrive alternativ tekst til jeres billeder, når I lægger dem op. Det her er fra min egen WordPress hjemmeside. Det bør der være en mulighed for i jeres system. Ellers er det nok et system af ældre dato. Nogle af tingene kan man også være nødt til at løse i koden, og jeg tænker ikke, at vi har en overrepræsentation af programmører i lokalet. Det er ikke derfor, jeg taler om det her. Så jeg skal nok komme lidt tilbage og snakke om, hvordan jeg vil gribe det an i jeres sted. Man kan investere i nok så mange tiltag på selve stedet, men de hjælper altså ikke dem, der aldrig kommer så langt. Processen bliver afbrudt. Her har jeg illustreret, at man hører om et sted, ikke rigtig kan nødvendigvis komme ind og finde informationen, ikke rigtig kan booke billetten, ikke rigtig kan komme videre derfra til at planlægge transport, hvor man så vil kunne fortsætte til det fysiske besøg. Så hele den første del af den her kæde, rejsen til at komme derhen, er i stykker. Og hvis gæsten falder fra på hjemmesiden, så får de aldrig glæde af alle de her ting, rampen, elevatoren, punktskrift, personalets hjælpsomhed, den gode oplevelse. Så tilgængeligheden kan bryde sammen længe før ankomsten. Og I går glip af et helt marked af folk, der gerne vil besøge jer. Illustreret her er et fuldstændig tomt museum. De fleste besøger ikke en hjemmeside for at læse lange tekster. De leder efter klare svar. For eksempel, kan jeg komme ind? Hvordan kommer jeg derhen? Kan jeg købe billet? Er stedet tilgængeligt for mig? Hvad skal jeg vide før besøget? Og hvis svarene er svære at finde, så opstår der friktion. Og friktion reducerer besøg. Som jeg sagde, I behøver ikke være programmører, ligesom I heller ikke forventes, at det skal være jer, der bygger liften eller elevatoren med jeres egne hænder. Og der er heldigvis mange ting, man kan gøre relativt nemt. Først og fremmest så bør I gøre information let at finde. Lav en tydelig side om tilgængelighed og praktisk information. Du var lidt inde på det, Jeanette. Lad være med at gemme det væk. I kan lige så godt skilte med det. De fleste besøger ikke en hjemmeside for at læse lange tekster. Der er et dobbelt slide, jeg går lige videre. Og her der har jeg lånt et billede fra God Adgang. Har du taget det? Fedt. Jeg bor ved Solvang Bibliotek,
Så det var det, jeg gik ind og slog op. Og det jeg vil sige med det her, at I med fordel kan bruge billeder, hvor I kan vise indgangen, rampen, parkeringspladserne, elevatoren. Og god adgang har jo så rigtig mange billeder her af hvad man kan forvente, og ligesom mærkninger. Og her, Solvang Bibliotek er ikke perfekt, men man har en idé om, hvordan man kommer ind. Det hjælper gæster med at planlægge besøget, og det kan i øvrigt være nødvendigt også for autistiske besøg, en lang række andre, der godt kan lide at vide, hvad de går hen til. Og så kan I med fordel også teste jeres egen hjemmeside. Men I skal jo selvfølgelig gøre det, som hvis det var et førstegangsbesøg, ikke som eksperter med den interne viden, I sidder med. Så I kan sætte en konkret opgave. Jeg vil planlægge et besøg, og så gå systematisk igennem de her 5 trin først. Orientering. Forstår jeg hurtigt, hvad stedet er, hvem det er for? Navigation. Kan jeg finde det, jeg leder efter, uden at skulle lede alt for meget? Nøgleinformationen er åbningstider, priser, adgangsforhold synlige med det samme, eller skal jeg grave efter det? Og så selve handlingen kan jeg faktisk gennemføre et billetkøb, uden at blive i tvivl undervejs. Til sidst, det vigtigste, tilgængelighed, er det tydeligt, om jeg kan deltage, uden at skulle gætte mig til det og prøve mig frem. Det er rigtig ærgerligt at tage en lang rejse hen et sted, og så finde ud af, at det ikke fungerer. Og hvis I virkelig vil teste ordentligt, så giv opgaven til en person, I ikke kender, eller som ikke kender jeres site indgående, om det så er din mormor eller din nevø, bare det helst er en, som ikke er super digitalt stærk. Det kan være en fordel, hvis de ikke er det. Observer, hvor de stopper op, hvor de tøver, hvor de giver op, for det er jo præcis der, hvor I også mister gæster. I kan også skrue op for realismen i testen. Sæt en tidsgrænse, f.eks. 2 minutter til at finde svar. Få browseren til at oversætte tiden til norsk eller svensk. Gør det lidt sværere. Især hvis det er jeg selv, der tester den. Zoom ind, forstør teksten. Slå musen fra. Brug kun tastatur. Det kan alle gøre. Og det simulerer også stress, usikkerhed og forskellige forudsætninger, som folk kan have. Og det kan være tættere på virkeligheden, end vi ofte tror. Selvfølgelig er det altid det absolut bedste at få det testet af de mennesker, vi bygger det for. Sørg for, at du tester et bredt spektrum af mennesker med mange forskellige forudsætninger. Hvis jeres egne folk bygger jeres hjemmeside, så handler det først og fremmest om viden og værktøjer. I skal starte et sted. I kan sende den her optagelse til dem som et lille oplæg, et sted at starte. De bør lære det, sætte sig ind i de grundlæggende principper. I kan tage et online-kursus i WCAG, WCAG. Det står for Web Content Accessibility Guidelines, og det er den mest anerkendte standard for tilgængelighed i verden. Brug simple værktøjer, f.eks. en browser extension, der kan scanne en side og pege på typiske problemer. Her viser jeg SiteImproves gratis browser extension, som kan scanne en side, vise problemer med kontrast, finde billeder uden alternativ tekst, pege på strukturproblemer. Den kan ikke finde alle, den kan finde ting, hvor man med sikkerhed kan sige, at det her det er et problem. Så det er et fint sted at starte, og den finder især mange af de ting, som jeg ikke kan se uden at dykke ned i koden. Og den er lavet til at forklare det for alle. Det her skal ikke være en reklame for SiteImprove specifikt. Der er mange andre extensions derude. Jeg har faktisk oprindeligt været med til at bygge den her. Så der er også en lille smule biased. Og når jeg skal teste en hjemmeside, så er noget af det første, jeg gør altid, at køre den her. Ideen er jo netop, at man ikke skal være tekniker, men at man hurtigt kan få et første overblik over, hvor man kan starte. Og få en simpel forklaring på, hvad problemet er, så man har en tydelig idé om, hvorvidt man kan løse problemet selv i sit hjemmesidesystem, eller skal sende det videre til designer eller udvikler. Og jeg mener også, at vi har sat en computer op i udstillingsområdet, hvor man kan prøve det på sin egen hjemmeside og se, hvor meget den finder. Og hvis man ikke har arbejdet med digital tilgængelighed, så finder den noget. Så det skal I ikke lære at slå ud af. Se det som en hjælp, og send det videre til dem, der står for hjemmesiden. Hvis et bureau derimod bygger jeres hjemmeside, det har jeg en idé om, at der er mange af jer, der nok er i den situation. Så er det super vigtigt at tage dialogen. Sig til dem tydeligt, vi skal leve op til tilgængelighedskravene. Referer til, I kan bare tage et billede, skriv det ned, WCAG 2,2 AA standarden. Du behøver ikke selv forstå dig på standarden, men du kan godt bede dem om at dokumentere,
at de lever op. Det er deres job. Og de kan også blive bedt om at skulle dokumentere, at en browser extension for eksempel ikke finder fejl, fordi det er et godt sted at starte. Jeg oplever mange, der opfatter det, at de ikke selv bygger hjemmesiden, så er det ude af deres kontrol. Det er en forhindring i forhold til at blive tilgængelige. Men jeg prøver altid at sige til folk, at de skal se det som en god ting. Der er andre, der gør arbejdet for jer. Det kan virksomhedsledere rigtig godt lide at høre. Vi kan faktisk stille krav til, at nogle andre gør noget ordentligt og gør arbejdet for os. Så konkret vil jeg anbefale, at I spørger bureauet, har I erfaring med tilgængelige hjemmesider? Jeg har spurgt nogen på, det foregik på engelsk, det var et amerikansk firma. Jeg spurgte dem, det var faktisk noget software, vi skulle købe, og jeg sagde, is your software accessible? Og de sagde, yes, you can access us via Google. Og det betyder den opfattelse ret tydeligt, at så er de ikke tilgængelige. Så bed dem om eksempler. Spørg, hvilken standard de tester efter. Og her skal de gerne, tænker jeg, svare WCAG, WCAG, eller den europæiske og meget mundrette EN 301 549 er fine svar her. Hvis de ikke rigtig kan svare på det, så vil jeg overveje at kigge efter et andet bureau, der bedre kan. Der er jo kommet en ny lovgivning her på det seneste. Typisk folk, der sælger noget på nettet. Billetter for eksempel er underlagt. Og det har også hjulpet på, at der er flere bureauer, der kan leve op til det her, og rent faktisk har erfaring, og ikke bare lader som om. Jeg er også med på, at det kan kræve arbejdstimer for dem selvfølgelig at gøre en hjemmeside, der er tilgængelig. Og så kan I diskutere frem og tilbage, om det skulle have været tilgængeligt fra start, hvis det ikke var en del af kravet. Det synes jeg jo, det burde. Men når I beder dem om at bygge noget nyt og gøre det tilgængeligt som en selvfølge, så vil jeg sige, så bør det aldrig koste jer ekstra. Hvis de vil have flere penge for at gøre, lad os sige, en nyhedsbrevformular tilgængelig, som I skal have bygget, så spørg dem, hvorfor det koster ekstra at bygge ting, der følger standarderne og lever op til europæisk lovgivning. Hvis man venter med at gøre ting tilgængelige til efter, at det er blevet bygget, så er det 100 gange så dyrt i mandetimer at fikse, som hvis det var tænkt ind fra start i designfasen. Det har et studie fra IBM vist. Så hvis de tænker tilgængelighed fra start, så bør det ikke koste ekstra. Hvis de gør det, så siger det også, at det kræver mere af dem, at de nok ikke har viden om det lige nu, og at det også bliver en del af processen for dem. Mit sidste råd er, at I laver en tilgængelighedserklæring på jeres hjemmeside. Man bruger ofte sådan en til at beskrive, hvad man gør for at holde selve hjemmesiden tilgængelig, men der er ikke noget i vejen for os at beskrive, hvordan I holder jeres fysiske lokaler tilgængelige, hvad I gør, hvor I stadig ikke er i mål. Så I kan beskrive, hvad der fungerer godt, hvad der endnu ikke fungerer, hvad I arbejder på, hvordan I har vurderet det, så det er ikke bare baseret på mavefornemmelse, og hvordan man nemt kan give feedback især. Fordi I behøver ikke være perfekte. Det er vigtigt for mig at sige. Ikke fra dag 1 især. Det er der ikke nogen, der kan. Og jeg tror, der er mange, der ser det som en mavepuster, hvis man finder, der er meget, der mangler. Men vær transparente. Fordi det stiller jer så meget bedre, som du også var inde på, end hvis I bare er tavse omkring det. Det viser, at I prøver, at I er til at tale med, at I har startet dialogen, og at I leder efter løsninger, og det skaber tillid. Og samtidig bliver det også nemt for folk at rapportere problemer til jer. Og hvis I gør det nemt at rapportere problemer, så får I nemlig noget enormt værdifuldt. Feedback fra rigtige brugere. Det er praktisk gratis brugertest, og det kan være enormt lærerigt. Det er ikke, at I skal... jeg vil stadigvæk anbefale, at man får testet ting undervejs, mens man bygger det. Men der kan altid snige sig bugs ind i kode. Der kan altid være ting, der går i stykker undervejs. Og det er altså rigtig værdifuldt, det her. I vil sikkert få feedback om noget, der er svært at ændre, men I vil helt sikkert også høre om ting, der er lige til højre benet, og som I hurtigt kan gøre, og langsomt kommer I tættere på målet. At lave sådan en erklæring kan I gøre i morgen. Det er første step, så er I på vej. Det behøver ikke være perfekt, men hvis I kan gøre det lidt bedre over tid, så kommer I frem. Og til sidst, hvis I bruger energi på SEO, hvis nogen for jeres organisation gør det i dag, på søgemaskineoptimering, på at købe annoncer til at få folk hen, så er det jo en invitation til at komme på besøg. Men en betydelig del af dem,
I risikerer at logge til hjemmesiden, vil jo opleve den låste dør allerede på hjemmesiden. Det svarer til, at jeg inviterer jer i dag, og så vil jeg ikke lukke jer ind. Så det kan også ses som en lille smule uhøfligt, kan man sige. Så det handler om gæstfrihed. Før gæsten ankommer, og for mange gæster er den første dør ikke en fysisk dør, det er en hjemmeside. Og hvis vi vil skabe tilgængelig turisme og tilgængelige oplevelser, så skal den første dør selvfølgelig også stå åben. Det giver mening for gæsten, det giver mening for virksomheden. Tak. Og jeg vil gerne starte med at spørge, måske lidt frækt, om hvor mange af jer, der ved, at der er blevet arbejdet med tilgængelighed på jeres hjemmeside. Det er der nogen. Lidt under halvdelen, måske. Det er også en god start. En god start. Ja, det er godt. Er der nogen, der vil sige noget om, hvordan den proces har været? Nogen, der tør? Der er en der. Perfekt. Jeg hedder Philip, jeg er ude fra Lufthavnen her i København. Philip fra Lufthavnen? Ja, Philip fra Lufthavnen. Yep. Og jeg er ikke selv så teknisk og med hjemmesider, men vi fik da viden om, at der var nogle standarder på vej, tilgængelighedsdirektivet. Ja. Og så sagde jeg til marketingafdelingen, det skal vi opfylde. Og det skulle det gøre nu, den her WCAG-standard. Men jeg har skrevet meget ned, og jeg vil da gå hjem og tjekke og prøve på din sitescanner der. Oplevede du, at de lyttede, at de tog det alvorligt? Ja, altså det var lidt en træg start. Det er ikke altid det, der har mest fokus i forhold til farver og billeder. Men det gik, og de meldte selv proaktivt ind, at nu var det klar. Så fedt. Det stod der på. Ja, det er en god start i hvert fald. Ja. Prøv at køre den igennem en scanner. Og så vi finder nok noget, vi kan gøre bedre. Ja. Præcis. Fedt. Ej, jeg oplever lidt, at for eksempel sådan noget som farvepalette. Hvis man har en farvepalette, der bruger mange pastelfarver, der er der mange. Det er ligesom om, at folk ser det som, at man har en gammel fredet bygning, og der er ikke plads til en elevator, og vi kan ikke gøre noget ved det. Det vil sige, det kan man godt. Ikke? Og hvis man, især hvis man har et brand, og man gerne vil være synlig, så kan det måske være en god idé at vælge farver, der er nemme at se. Vil jeg sige, især i en marketingafdeling. Kan godt nogle gange være lidt lukket over for ideen. Nu har vi nogle fine farver, vi har brugt lang tid på det. Men medmindre man er en camouflagebutik, så tænker jeg, altså det er måske det eneste eksempel, jeg kan komme på, hvor det kan være en marketingstunt at være usynlig. Men ellers så burde det da være en no-brainer, tænker jeg. Og vi hedder også fra Sand. Hej, kan I høre mig? Jeg tror, folk kan online. Okay, super. Ja. Jeg hedder Asal, jeg er uddannet arkitekt og har min egen vækst, som hedder Aiming Spaces. Tak for de forskellige oplæg. Jeg er lidt nysgerrig over, fordi nu har du beskrevet nogle forskellige ting. Hvad med sproget? Hvilken sprog skal man bruge for, at man ikke ekskluderer nogen ubevidst? Fordi det kan jo være, at man siger noget, og man tænker ikke over, hvordan det bliver modtaget af modtagerne. Og så synes jeg jo, det er mega spændende også med jeres extension. Hvordan prompter I den extension, så at I undgår den der bias? Fordi vi kender det jo fra forskellige AI-værktøjer. Der er jo bias. Dem, der programmerer, de har jo bias, og så glemmer de nogle ting og sådan noget. Har selv en partner, der arbejder med AI. Ja. Jeg ved godt, vibe-coding er nu den nye ting, og det kan også bruges højst sandsynligvis også til det her. Hvordan sikrer man, at man som rådgiver, som en, der arbejder og laver alt det her, hvordan undgår man det? Ja, fedt spørgsmål. Jeg troede først, at du spurgte ind til sådan noget med læsbarhed og også, hvad hedder det på dansk? Hvor kringlet sproget er, kan man sige, likstallet. Hvor jeg gerne vil sige om det, at jeg tror, det er sjældent, der er nogen, der gavner af kringlet sprog. Og jeg tror, mange kunne godt øve sig på at gøre det nemmere at læse. Men du spørger mere ind til, også om det er sådan, hvad kan man sige, inkluderende og respektfuld sprogbrug og sådan noget. Jeg synes faktisk, jeg oplever mange, der har lidt berøringsangst over for mennesker med handicap, fordi de er bange for at sige noget forkert. Katrine Majdal her fra Forreste Række var med i en kampagne fra Danske Handicaporganisationer, der hed Mød Mennesket. Og der er nogle rigtig fine budskaber der. Man kan gå ind og slå det op. Og det jeg tog med fra den er, at spørg, hvis du er i tvivl.
og prøve at slippe den berøringsangst og måske introverthed, som mange danskere er vokset op med. Ja, jeg har prøvet at øve mig på det. Hvordan man gør det med kode og sådan noget, ja. Jeg ved, at hos SiteImprove, der har de i mange år, der har det været op til brugeren selv. Hvor det gratis værktøj kan det ikke, men betalende kunder kan gå ind og lave sådan nogle politikker, policies, hvor du kan søge efter ord. Så hvis nogen bruger ord, du ligesom har flagget, så kommer det op, og så kan du ligesom vurdere det, tage stilling til det. Men der skal man selv, der kan man jo gå ind og slå op. Der er nogen, der har lavet lister af ord. Men det er jo også noget, der ændrer sig. Sproget ændrer sig, og hvordan vi taler om ting ændrer sig. Hvad der er acceptabelt at sige ændrer sig. Så det er en løbende proces. Ja. Ja. Jeg hedder Peter. Jeg kommer fra Ældresagen. Og det her med kommunikation, det er næsten alfa og omega et eller andet sted. Og vi siger til vores tilbudspartnere, I skal skære ud pap, uden at tale ned til folk. Ja. For der er alt for mange virksomheder, der kommunikerer indforstået. At det er naturligt, at alle ved et eller andet. Og det er det langt fra. Så skær tingene ud i pap. Og så bruger jeg også fru Jensen-testen. I skal kunne stoppe fru Jensen ned på gaden og vise teksten eller tilbuddet. Forstår hun det, så forstår de fleste det. Ja, tak. Og så tror jeg, at Rasmus fra Smukfest, du var først, og så har vi Katrine bagefter. Jamen, det er egentlig meget mit eget handicap nu her, hvor vi er kommet til at snakke om dernede, hvor vigtigt det er det her med, fordi jeg er begyndt at forberede mig voldsomt lige meget, hvad jeg skal ud og spise, eller på restaurant en tur, nu skal jeg en tur til koncert i England, så jeg forbereder mig hjemmefra, hvor jeg skal hen. Jeg går på Google Street View for at se, hvordan ser restauranten ud udefra, og der hvor vi snakker meget om at begynde at lave nogle videoer, og have meget mere med videoer at gøre, nede på Smukfest, hvor man ligesom kan se det hele. Altså nu også med gelændere. Jo, det er fint, der er ikke gelænder. Ja, men nu for eksempel, jeg er halvsidelammet. Hvis gelænderet sidder i venstre side opad, jamen så kan jeg ikke bruge det. Så skal jeg bakke opad, og det fungerer ikke. Nej. Så det der med videoer, jeg er begyndt at være meget forberedende på, også bare herover. Jeg har endnu finde videoer på, hvor lav indstillingen er til metroen, for jeg ved jo, det går stærkt med, at døren lukker igen. Så man forbereder sig langt mere som funktionsnedsættende funktionsvariation, som vi har snakket lidt om. Ja. Og jeg tror, altså det er nødvendigt for nogen, og jeg tror mange gavner af det. Jeg gør det selv. Jeg kan godt lide at vide, hvor jeg skal hen. Så jeg vil sige, videoer er voldsomt vigtige at have nogen af. Det er en god pointe. Tak. Vi er lidt over tid, så vi tager lige hurtigt hos Katrine og hurtigt fra SIF bagefter. Vi starter. Okay, jamen det er meget kort, og det er også i forhold til, at du siger med hjemmesiden og sådan noget som billetter. Særligt til jer, hvor man kan købe billetter på hjemmesiden, og så er det utroligt vigtigt at have beskrevet, hvad skal man være opmærksom på i forhold til billetkategorier. I udlandet der er rigtig tit, at man for eksempel skal booke en bestemt billet, hvis du har et handicap, eller du skal booke en bestemt billet til en ledsager. Og hvis du ikke finder oplysningerne derinde, så er vi tilbage til der, hvor, som du siger, så stopper den der, fordi jeg kan ikke finde ud af, om jeg skal booke den her type billet eller en anden type billet. Der skal så minimum være en beskrivelse. Hvis du har, så skal du bare booke en almindelig billet, og så kan du få refunderet, eller hvad vi gør med. Men det er en af de der oplysninger, der bare er utrolig vigtige. Hvad er det for noget, jeg skal forholde mig til med billet? Og Katrine? Jo, men altså først tænker jeg lige at præsentere mig selv. Jeg hedder Katrine Mejdal, og jeg er selvstændig tilgængelighedskonsulent, og jeg har en hvid bluse på, og sorte bukser, og jeg er rødhåret. Ja, det er for god ordens skyld, det skulle jeg nok have gjort før. Jeg synes lige, det var den pæne ting at gøre. Jo, og altså min kommentar i forhold til det her, at hvis man arbejder med digitale indgang hjemmesider, så er det utrolig vigtigt at inddrage brugerne, altså dem, som skal bruge den her hjemmeside. Og processen ikke bare, at man selv kører videre med tingene og tænker, at det bliver opfattet på en tilgængelig måde, fordi jeg oplever ofte, at der er bias i forhold til det her. Det har jeg også selv, ikke? Men man skal inkludere den målgruppe, som man også gerne vil ramme
i forhold til det her. Er din oplevelse god af den her hjemmeside? Ha' en dialog med dem, som skal bruge hjemmesiden. Fordi hvis man bare giver det til kommunikationsafdelingen, og de siger, at det går fint, vi kører afsted med den, så er der altid noget, der bliver glemt. Der er altid noget, der bliver overset. Og det er okay, men man skal bare være bevidst om, at det er det, der sker, ikke? Så hvis man tror, at alt er, som det skal være, så bliver det sådan lidt skrankepaveagtigt på en eller anden måde. Ja. Så ja. Så det er et forslag, ikke? Altså tilgængelighed, det er ikke noget, der er færdigt. Det er et work in progress hele tiden. Man skal hele tiden arbejde med det, og man skal hele tiden øve sig i det. Ja, det tænker jeg er det vigtigste faktisk. Rigtig god pointe. Og jeg har arbejdet meget sammen med designere, rigtig dygtige designere, og der er bare en tendens til, at det er mest spændende at sidde og designe noget, hvor man laver en oplevelse, som når den er perfekt. Hvor der ikke er noget, der går galt. Og der, hvis du ikke har testet det på rigtige mennesker, så oplever du heller ikke det der, når du sidder og tænker igennem, men så ved de, at de skal klikke her, de skal klikke her. Man fanger ikke det hele. Tak. Og vi går videre. Og så skal vi have Christine Hovgaard på scenen, projektleder, ESG-ansvarlig hos Destination Kystlandet, som vil fortælle os om turisme for alle og om fremtidens strategiske gæsteservice. Og du er der. Fedt. Så du kan komme ind udefra. Mikrofon på. Ja. Og du skulle gerne have mine slides. Dine slides. Ja, i hvert fald. Ja. Dem jeg sendte. Det burde jeg også have. Vi skifter lige over her. Er det ikke, det er det ikke dig? Det vil jeg gerne kende med. Godt. Så får du den her. Og jeg sætter lige fokus her. Så burde den også virke. Smukt. Tak for det. Og tak for invitationen til at komme i dag og fortælle om et meget, meget spændende projekt, som jeg blev projektleder for præcis et år siden, 1. april. Og som, da vi startede, handlede om tilgængelighed, og nu handler om fremtidens gæsteservice. Det er jo store ord, men jeg satser på, at I er overbevist, når jeg er færdig om 25 minutter. Projektet hedder Turisme for alle, og jeg står her i dag som overordnet projektleder på projektet, men jeg repræsenterer hele projektet. Jeg skal nok lige fortælle lidt om, hvad er en kort intro til projektet, hvem er med, og hvad er formålet, og hvad er det, vi håber på at opnå. Og det, som jeg så ydmygt har valgt at kalde en kulturforandring i dansk turisme, men det er i virkeligheden det, vi kan se nu, at det her projekt det kan blive, fordi det er designet således, at rigtig mange, jeg der også sidder i lokalet i dag, har budt ind, så vi sikrer, at vi får så mange perspektiver som overhovedet muligt på det, og får lavet nogle gode løsninger og nogle værktøjer, som kan gøre, at alt det, der allerede er blevet betalt om nu, kan blive omsat i praksis af nogle virksomheder, som drukner dagligt i drift. Så det er altså ikke manglende villighed måske til at gøre de her ting, men det er nogle meget travle mennesker, og som ikke nødvendigvis helt har fanget, hvor stort forretningspotentialet for eksempel er. Til sidst nogle spørgsmål og refleksioner satser jeg på, at jeg lige kan få ind. Projektets partnere, det er et projekt med Destination Kystlandet, Limfjorden og Destination Fyn. Sådan helt geografisk. Der er meget kyst i landet, så jeg kunne ligge hvor som helst, men det er Horsens, Odder og Hedensted kommuner, som jeg repræsenterer. Destination Limfjorden, det er Skive Kommune, det er Morsø, og så er det Struer, og Destination Fyn, det giver næsten sig selv, men det er også lige med Ærø og Langeland. Så vi er 3 meget, meget forskellige destinationer, og det, der ligesom er kendetegnende for os, det er, at vi har alt fra enmandsherre, soloselvstændig keramik-workshop ude ved Gudenåen, til Scandic-kæder, Comwell, Egeskov Slot. Det er sådan en meget, meget bred palette af virksomheder, som nu skal til at arbejde med tilgængelig turisme. Så har vi Dansk Kyst- og Naturturisme. Der var en, der allerede nævnte Natur for alle. Natur for alle, det rigtig gode projekt, er tænkt ind. Det er i sin tid tænkt meget borgerrettet, og vi prøver nu at lave det turismerettet. Og så har vi set Danmark med, fordi det her det skal jo gerne på et eller andet tidspunkt udbredes nationalt. Og der er jo et ønske om, at vi kan begynde at tiltrække turister fra udlandet. Men der skal jo gerne være bund i det, så vi får nogle gode forventningsafstemninger, og folk ikke bliver skuffet, og vi pludselig får et dårligt ry i udlandet. Det vil være rigtig træls. Jeg tænkte, det ville være fint lige at starte med at sige, hvad et destinationsselskab egentlig laver. Vi er det, man kalder en offentlig forening. Sådan lidt en særlig konstellation. Men vi er ejet af kommunerne. Kommunerne har besluttet, at der skal laves turisme, erhvervsfremme, der skal laves nogle jobs i deres kommuner. Og derfor så har man lavet de her konstruktioner, der er 19 destinationsselskaber i landet.
Vi udvikler destinationen i samarbejde med de lokale aktører. I daglig tale kalder vi dem tit vores partnere. De har et partnerskab til os. Vi har aktuelt i Destination Kystlandet omkring 300 partnere, og det er altså i meget varierende type af aktører. Så er det erhvervshusene, og så er det vores kommuner. Vores opgave er at markedsføre området og styrke den lokale gæsteservice, og så udvikler og driver vi alverdens projekter, som ofte er støttet af Erhvervsfremmebestyrelsen og af EU. Og Turisme for Alle er sådan et projekt, det er støttet af Erhvervsfremmebestyrelsen. Og det startede i efteråret 24 og løber ind til efteråret 27. Lige nogle vigtige rammer for, hvad det her projekt er. Og det var ret vigtigt tidligt at få sat det på plads, at vi er et kulturforandringsprojekt. Vi er ikke et anlægsprojekt. Så det vil sige, at vi ikke er et projekt, som kan gå ud og hjælpe virksomhederne med at få etableret en rampe, installeret et handicaptoilet, eller på anden vis lave sådan fysiske forandringer. Det er et kulturforandringsprojekt. Den 100% tilgængelige destination og oplevelse findes ikke, og det er heller ikke målet. Vi kan lige så godt, som jeg tror også en af jer sagde tidligere, hvis man prøver at være perfekt, hvorfor så overhovedet gå i gang? Det kan være svært, og vi vil i virkeligheden bare gerne løfte bundniveauet, og det kan vi se, at vi faktisk godt kan lykkes med, særligt når vi inviterer ind til at sige, at den 100% perfekte findes ikke. Målet er altså at skabe en bevægelse med fokus på universelt design. Vi begyndte at tale meget om universel gæsteservice, og gæsteservice er helt klart det mest centrale begreb, også kaldet værtskab nogle steder, i det her projekt. Målet er at få virksomhederne til at se på deres forretning på en ny måde nu, men også i fremtiden. Og vores rolle som destinationsselskab er jo så at tænke det her ind i vores generelle destinationsudvikling, så vi faktisk en gang om året sikrer, at samtalen er i gang, så man hele tiden udvikler sig. Fordi det er jo et område, der hele tiden rykker, og der kommer nye muligheder, og derfor så skal vi være på forkant. Så det handler om at få ny viden, der kan styrke fremtidig forretningsudvikling og kommende renoveringer. Jeg holdt et lignende oplæg for Bygherreforeningen i november, og det var for at sige, at nogle gange så skal mindsetet være klart, før du kan vide, at du skal designe og bygge universelt. Og her startede vi altså med mindsetet, men så starte samtalen for at vise, at det her overhovedet er relevant. Da det her projekt det blev udviklet i Destination Kystlandet, var man klog nok til at sige, at vi ikke vidste en skid. Og derfor så var det meget vigtigt at sikre, at vi havde nogle gode videnspartnere med. Og vi har hele tiden sikret, at de er blevet inddraget og blevet spurgt og forholdt og testet tingene, så vi sikrer, at det, vi laver, det har gang på jord. Hvis jeg skulle tage de her 3 år og koge ned, så var første skridt viden om markedet og målgruppen. Det har vi færdiggjort. Der er stadigvæk små ting i gang, men nogle af jer har måske hørt om den store Wilke-rapport, der kom i sommer. Det var ligesom første leverance. Så er der kompetenceudvikling lokalt i de 3 destinationer, værktøj og guidelines, og det er det, vi er i fuld sving med nu. Og vi er færdige omkring sommer, og så forventer vi at kunne trykke på en national udbredelse af viden og værktøjer. Så vi er i virkeligheden ved at udvikle mange af de ting, som jeg lidt kan høre måske savnes i rummet. Og vi håber, at vi med det her faktisk får udviklet en decideret turisme for alle metode, sådan så at vi kan vedligeholde samtalen og gøre det meget lavpraktisk, for igen at nævne keramik, virksomhed og Iskov Slot. Så det er altså den helt store vision, der er skrevet ind, at Turisme for Alle skal inspirere hele den danske turismebranche til at formidle, forbedre og øge tilgængeligheden i turismevirksomheder og naturen, så vi sammen kan tiltrække flere gæster nu og i fremtiden. Det er jo et erhvervsfremmeprojekt, og det er vigtigt, at kernen i projektet er et ønske om, at virksomhederne skal tiltrække flere gæster, de skal tjene flere penge. Tilgængelighed i praksis. Det starter med en ny og bredere tilgang til værtskab i hele turismebranchen. Det er sådan det, vi efterhånden kan se. Og det er jo ikke fordi, at der ikke er en god og bred eller en dårlig tilgang til værtskab i dag. Der er bare rigtig mange gæster, der kunne lægge penge, som man overser. Vores gæster bliver mere forskellige, og de bliver mere krævende. Og krævende mener jeg egentlig ikke negativt. Vi lever heldigvis i en tid, hvor vi bliver bedre til at italesætte vores behov. Men ude hos hotellerne, så er de gæster godt nok blevet bøvlet. Hold nu op, hvor stiller de mange krav. De spiser så mange forskellige ting. Er du klar over, hvor mange hensyn vi skal tage? Og det vi ligesom kan se, det er, at det kræver noget nyt af turismebranchen. Det kræver, at gæsteservice bliver strategisk. At vi er på forkant med vores gæsters behov, og vi ikke løser det nu og her i øjeblikkets gæsteservice. Så det er også et nyt sprog, der begynder at komme i branchen. Det kræver altså et nyt blik
og det kræver nye måder at møde vores turister på. Og det kræver, at vi lærer at se på vores virksomhed med alle typer af turisters øjne. Og det er ikke en selvfølge. Og der kommer jeg med nogle eksempler. Så her starter kulturforandringen, og det jeg tænkte, der var det smarteste i dag, det var egentlig at fortælle den historie, som vi nu turnerer rundt med og fortæller til vores erhverv, men også til vores gode kollegaer i destinationerne. For vi er slet ikke i tvivl om, at hvis det her det skal lykkes i praksis derude, så er det destinationsselskaberne, der skal drive det sammen med virksomhederne, fordi de har så stærkt og tæt et partnerskab. Mange af jer kender sikkert den rapport, som kom i 19. Der blev altså allerede i 19 afdækket et uforløst potentiale i forhold til at skabe mere tilgængelig turisme i Danmark. Og det var også baggrunden for det her projekt, da det blev søgt ind til Danmarks Erhvervsfremmebestyrelse. Vi har også en europæisk udvikling, det er også blevet nævnt i dag. Vi taber rigtig mange danske turister til Tyskland, fordi de har rejsen for alle. Og der er flere i vores lokale destination, som simpelthen siger, at de kan få en tryg og god ferie i Tyskland, så de vil hellere tage derned, end de vil tage et sommerhus i Juelsminde. Så der er altså en helt klar ting i forhold til konkurrence. Nederlandene, de har gang i et lignende projekt eller det her, og i Norge har de jo tænkt universelt design langt ind i deres lovgivning. Og det er nogle af de gæster, vi rigtig gerne vil have, men hvis ikke vi kan vise dem, de kan få en god og tryg ferie, så bliver de hjemme eller besøger de andre lande. Og det er jo rigtig træls, og derfor var det vigtigt, at vi fik etableret, at turisme for alle er god forretning. Det var ligesom det første skridt. Nogle af de vigtigste tal for vores erhverv at høre, der hvor jeg godt kan se, at vi får deres opmærksomhed, det er, at 41% af danskerne i alderen 18-85 leder efter særlig information, når de planlægger en ferie. Et handicaptoilet er en vare, der skal på hylden. En stillezone er en vare, der skal på hylden. Et billede af dit indgangsparti er en vare, der skal på hylden. Hylden, det er din hjemmeside. Det er ufattelig lavpraktisk, men når man til daglig drukner i drift, så er det noget af det sidste, man tænker på. Et andet tal, som har gjort stort indtryk, det er det her, at 77% af dem, de rejser ikke, fordi de mangler information. Det er et informationsspørgsmål, og det er også derfor, at vi i høj grad er begyndt at tale om det her som et formidlingsprojekt. Der er gæster med forskellige sensoriske udfordringer. Det har vi også været omkring kognitive udfordringer og fysiske behov. De rejser aldrig alene, og 1 ud af 4 danskere siger, at de har tilpasset deres ferievaner på grund af egne eller pårørendes behov. Det er en stor gruppe. Det er mange, der kan få en god ferie. De kan anbefale det videre. Og grunden til, at det er vigtigt at fremhæve det her, det er, at da vi starter det her projekt i alle 3 destinationer, så er det kun den her kunde, man ser. Det er kun den her kunde, man kigger på og tror, det her det handler om, når vi kommer rundt. Det er en langt større målgruppe, og det har virkelig været en kamp at få fortalt og formidlet det til vores erhverv, at det her handler om mange typer af mennesker. Men vi skal ikke særlig langt ind i kompetenceforløbene, før restauratøren siger, at min far er jo faktisk dement. Og vi havde en rigtig dårlig oplevelse, da vi skulle spise i Aarhus. Eller, når vi tager på skiferie med min niece, der har autisme, så er vi 4 mand, der går ind og undersøger, om toilettet er roligt nok til, at hun kan komme derind. For ellers har hun virkelig en dårlig tur resten af vejen. Min far har kol. Han går ikke længere på teater. Han ser sig ikke selv som en, der har en funktionsnedsættelse. Han elskede at gå i teater. Det er rigtigt, min søster, hun er lydsensitiv. Vi er faktisk ikke rigtig kommet nogen steder. Der mangler en bevidsthed om, at det her påvirker os alle. Og vi er alle en del af målgruppen, enten som pårørende, eller faktisk som nogen, der kigger efter de her informationer, men vi er ikke nødvendigvis klar over det. Det her det er jo noget af det, som vores erhverv rigtig gerne vil høre om. De rejser helst uden for højsæsonen. Meget gerne helårsturisme. De vil jo gerne have tilgængelighed og ro. De er meget loyale genganger. Det er også blevet sagt i dag. Når vi er kommet rundt hos nogle af vores virksomheder, så siger de, det er sjovt, vi har faktisk en stamkunde. Han sidder altid ved det samme bord. Jeg tror, han har noget autisme. Har du spurgt ham, hvorfor han kommer her? Nej. Campingplads på Nordfyn. De har en person, der har nogle synsbesvær, kommer hver sommer. Har du spurgt, hvorfor han kommer hver sommer? Nej. Så det er jo en bevidsthed om, at der kommer jo nogen, som allerede kan se nogle gode ting. Og hvis vi bliver gode til at tale med vores kunder og invitere dem ind, så kan de faktisk være med til at udvikle vores forretning. For det er jo dem, der kan sætte ord på, hvad der fungerer og hvad der ikke fungerer. De er rejselystne, de er købestærke,
Det er også helt klart en myte, at man troede, det var en gruppe, der ikke rigtig havde nogen penge. Men det er jo slet ikke tilfældet. Og så rejser de altså tit i grupper eller som familie. Så en af de største barrierer i forhold til målgruppen her, det er altså ikke trapper og døre, hvilket rigtig mange af vores aktører tror. De tror, det er meget, meget dyrt at skulle være med i det her. Men det er altså manglende tydelig information og følelsen af utryghed og uklarhed. Og der er ikke nogen af vores aktører, der er sat i verden for at give en utryg oplevelse. De står jo op hver evig eneste dag for at give god service og skabe tryghed. Jeg har lige taget et udpluk med fra den store undersøgelse fra Vilke. Og det, der går igen, er planlægning, manglende information på hjemmesider. Det er ufattelig lavpraktisk. Men det er faktisk svært for os at få dem til at lave de her informationer på deres hjemmesider, fordi de heller ikke har sproget. Det blev også sagt i dag, hvordan gør man det her på en værdig måde, så vi ikke stigmatiserer, og det kommer også lidt ind på, hvordan vi forsøger at arbejde med det. Noget, der er vigtigt i forhold til at arbejde med destinationsudvikling, det er, at vi arbejder med forretningsudvikling på tværs. Vores gæster, vi arbejder med gæster, der tager en overnatning. Det er en del af den nationale turismestrategi. Vi skal tiltrække overnattende gæster. Det vil sige, at de skal jo gerne have et sted at sove. De skulle også gerne kunne gå ud og spise, mens de besøger os, og de skulle kunne få en god oplevelse, enten af kulturel karakter eller ude i naturen. Men manglende svar på spørgsmål om adgangsforhold, ro og tydelig information gør, at mange bliver utrygge og vælger at blive hjemme. Mangler en del af oplevelsen, den her gør indtryk, så kommer de ikke. Så det kan godt være, at vi har et museum, som er museum for alle, mega god. Men hvor skal de sove henne? Og hvor skal de spise? Så hvis hele oplevelsen mangler, så kommer de ikke. Og det er nok i virkeligheden det hele store wake-up call for os destinationsselskaber. Det er, at vi skal tænke det her ind. Og det er den samtale, vi skal starte med vores virksomheder, når vi kommer rundt og laver forretningsudvikling på tværs. Det er, at hvis du ikke kan sende din gæst videre, så bliver du en ø, og så får de en dårlig oplevelse. Det er et spørgsmål om kvaliteten af oplevelsen. Derfor så taler vi meget med vores turisterhverv om, at der er ligesom 2 steder, at vi møder dem. Og Tobias har på fineste vis vist, hvordan man kan lukke døren til det digitale møde. Men jeg har lige nogle supplerende kommentarer til det, og så er der det fysiske møde. I forhold til det digitale møde, der er det meget vigtigt for os, at vores erhverv ved, at den her målgruppe tit anbefaler hinanden i online-fællesskaber. Der sidder sikkert mange af jer i dag, som ved, at det er tilfældet, at I sikkert selv anbefalet. Vi havde et teater i Horsens, som da vi begyndte at tage samtalen, pludselig siger direktøren, jamen det er faktisk meget sjovt, du siger det, fordi lige pludselig så fik vi rigtig mange gæster, der havde udfordringer med hørelsen. Jeg sagde, nå, hvorfor det? Jamen fordi vi var blevet anbefalet i en Facebook-gruppe som et godt teater for folk, der har udfordringer med hørelsen. Det er jo så for omsat det, så man kan vise, at vi er faktisk et teater, som åbenbart er rigtig gode til det, og så kan man lave forretning på det. Så har vi jo en højdespringer, som er AI som søgemaskine, og der var overhovedet ikke tænkt AI, dengang vi lavede det her projekt, eller det blev skrevet. Så vi er blevet løbet en lille smule over ende, men vi forsøger at tilpasse projektet så meget som overhovedet muligt. Men meget, meget vigtigt for vores virksomheder at få at vide, det er, at vores gæster i stigende grad stoler på AI frem for venner og familie. Og det er jo alle typer af gæster. Og de seneste tal, det er, at 31% de bruger allerede AI til rejseinspiration, og 1 ud af 5 vil hellere skifte destination, hvis AI anbefalede et bedre match. Vi kan jo også se, det kan vi se på vores egen tal, at der er færre og færre, der klikker ind på kystlandet.dk, fordi de jo får AI-sammenflætningen her. Det stiller enormt store krav til os, og i forhold til troværdigheden af de informationer, der bliver samlet. Og det stiller utrolig store krav til vores virksomheder, at vores hjemmeside er der, hvor det hele starter. At synlighed handler ikke kun i dag om at blive fundet på Google, men om at blive valgt af AI. Det er en helt ny måde at tænke sin hjemmeside på. Så det er også lige et lag, vi har fået oveni. AI anbefaler, at det er jo tydeligt og konkret skrevet på vores hjemmeside, at det kan struktureres på en særlig måde. Så der er rigtig mange ting, vores virksomheder de skal til at lære. Og det er også derfor, at vi har kaldt det en bevægelse. Vi ved godt, at vi ikke er i mål i morgen. Men der skal ligesom være nogen til at drive bevægelsen. Og det er vi slet ikke i tvivl om, at destinationsselskaberne er de rigtige til at bidrage til. Hvis ikke vi er tydelige digitalt, så findes vi slet ikke. AI læser hjemmesiden, brugerfællesskaber vurderer troværdigheden, og hjemmesiden er motoren. Det burde der ikke være nogen tvivl om nu, men gentagelsen er en overset pædagogisk disciplin. Og når man arbejder med aktører, som tit lige udskyder hjemmesiden til i morgen. Og det gør vi lige igen. Der kom lige noget akut. De er nødt til at forstå, at hjemmesiden er akut. Har du ikke styr på din hjemmeside, så misser du gæster.
Og det er rigtig meget det, som vi har gang i nu med at prøve at lære dem. Så er der det fysiske møde. Det er blevet nævnt. Skiltning, ankomst, reception, personalets indstilling, messer i ind- og udlandet. Og det er også et spørgsmål om, hvis ikke du leverer god gæsteservice i praksis, så bliver du ikke anbefalet. Og her er brugerfællesskaber også en vigtig del på godt og ondt. Og mange af de aktører, vi har fået med, de har haft rigtig dårlige oplevelser af, at de har haft nogle gæster, som havde en dårlig oplevelse, så har de fået en dårlig anbefaling. Så de har også været svære egentlig at få lukket med i projektet, fordi de har brændt sig lidt. Og det er et spørgsmål om at sikre den gode forventningsafstemning, og det er det, vi forsøger med det her projekt. Det første værktøj, der er blevet udviklet ud af, har vi 7 værktøjer, hvor vi forsøger at indramme mange af de ting, der er blevet talt om i dag. Det er det, vi kalder for en turisme for alle screening. Det er ikke en test. Det er et forsøg på, at virksomhederne ser alt det, som I virkeligheden har talt om i dag. Det er et forsøg på at være en samtalestarter imellem os som destinationsselskab og vores virksomheder. Vi får indsigter i dem, som vi ikke var klar over, vi skulle have. Hvordan ser deres handicaptoilet ud? Har de parkering? Har de stillezoner? Alle de der ting, som er blevet nævnt i dag, det er vi nødt til at vide, fordi vi i sidste ende skal markedsføre det til udlandet. Så det er virkelig sjovt. Jeg tror, jeg var ude at lave 20 screeninger. Og den allerførste, vi lavede, det var på Fyn, hos campingmutter og fatter, Vejlby Fede Strand. Det var dem, der pludselig fandt ud af, at de havde en gæst med synsbesvær, som kom årligt, og de fandt ud af, at det var måske meget fint at spørge ham, for han var så glad for at komme. Hvorfor det egentlig var, at han var det. Nogle af de ting, de sagde, det går meget, meget igen, det her for alle screeningerne. Vi skriver jo intet om det på vores hjemmeside. Det er virkelig vigtigt at få et blik udefra. Vi ved faktisk ikke noget om det her. Hvor er det dejligt at få viden. Det behøver ikke koste flere 100.000 kroner, og der skal være plads til alle. Det går igen, når vi går ud og sidder og har samtale. Vi går rundt. Jeg var på et kunstmuseum den anden dag. De kunne ikke fortælle mig, hvornår de sidst har taget hovedindgangen. De tager altid bagindgangen. Så kunne deres receptionist fortælle, at det er jævnligt, hun opdager, at nogen løfter folk, der sidder i kørestol, op ad trapperne. Og der er en rampe lige ved siden af. Den er bare gemt væk i beplantning. Jeg var rundt og screene fængslet, som er en meget, meget stor bygning i Horsens. Der fandt vi ud af, at de har 2 lifte, som deres receptionister er meget utrygge ved at bruge, fordi du risikerer at strande i den. Den virkede heller ikke på dagen. De fandt ud af, at måske skulle de faktisk skille sig af med de der lifte, som var ret dyre at vedligeholde, og finde en mere værdig måde at sørge for, at deres gæster kunne komme ind på. Så det er sådan nogle ret vilde samtaler. Det kan være en bænk ude foran, fordi du pludselig finder ud af, at 60% af dem, der kommer og besøger dit museum, det er folk, som kommer med en ældresagsbillet. Men det er pludselig en bevidsthed om, hvad det de har behov for. Og den samtale starter mellem forskellige aktører i en virksomhed, og det er utrolig interessant. Og det er også derfor, at vi slet ikke er i tvivl om, at hvis det skal lykkes, så er det de her 3, der skal arbejde sammen. Selvfølgelig med gode kræfter, som der sidder her i lokalet, og det kunne for eksempel være lokale samarbejdspartnere. Vi har involveret vores lokale handicapråd, og simpelthen for at spørge, hvad ser du af potentiale lokalt i vores destination, vi ikke ser? Det kunne for eksempel være, hvor er der en virkelig god parkeringsplads med dejlig udsigt, hvor du kan sidde og spise madpakke. Det vil jeg jo ikke nødvendigvis selv tænke, for jeg vil gerne vandre 10 km med min hund. Det er sådan nogle ting, vi har brug for, og der er vi simpelthen nødt til at begynde at tale med vores lokale borgere. Og så skal vi uddannes selv. Alle 3 destinationer har været på kompetenceudvikling for sig, og så er alle vores turismeaktører, selvfølgelig ikke alle sammen, men cirka 20 i hver, på et forløb nu, hvor vi begynder at få den her samtale. Og der er ingen tvivl om, at i os 3 destinationer, min direktør har været med i branchen siden 94, og hun siger, at det her det kommer til at revolutionere måden, vi laver gæsteservice på fremadrettet, fordi vi pludselig får en kvalificeret måde at drive samtalen på sammen med vores virksomheder. Og det kan vi også høre i Limfjorden og på Fyn, at vi pludselig får nedbrudt nogle siloer, også internt i vores organisationer, så vi bliver rigtig gode til at arbejde på tværs. Så turismen for alle handler ikke kun om at bygge rigtigt. Selvfølgelig har vi også nogle fredede bygninger og andet, der skal bygges om. Glyptoteket aktuelt bliver meget spændende at se, hvordan de pludselig sikrer, at man kan komme ind andre steder end ad bagindgangen, hvis man kommer i kørestol. Men det handler i høj grad om at formidle rigtigt og værdigt. Vi taler rigtig meget om værdighed. Og de konsulenter, som hjælper os med det, Red Ink og WeLearn, de har talt meget om værtskab med værdighed.
Og vi har lavet det her formidlingskoncept, igen meget lavpraktisk, at det handler først og fremmest om formidling, dernæst om kommunikation og om markedsføring. Og hvis der ikke er bund i formidlingen, altså fakta om tilgængelighedsforhold, så kan vi ikke markedsføre vores virksomheder i udlandet. Så det er også nogle krav, vi i hvert fald i vores destinationer begynder at stille og sige, det skal stå på din hjemmeside. Fordi ellers kan vi ikke begynde at bruge penge på at markedsføre os og tiltrække gæster, som får en dårlig oplevelse. Det er simpelthen for sårbart. Så er der kommunikation. Vi skal have taget billeder i projektet. Det er en af vores næste skridt. Markedsføringsmateriale, hvor de her målgrupper de føler sig set. Og det er en helt særlig øvelse i sig selv, som vi går til med utrolig stor ydmyghed, fordi det er materiale, som vi skal bruge, men også hvis Danmark skal bruge i deres materiale. For vi har ikke den her slags billeder. Vi har nogle billeder, som desværre i sig selv er ret stigmatiserende, og derfor så er vi nødt til at få opbygget et nyt grundlag, som vi kan bruge i markedsføring. Så turisme for alle, tør jeg godt på projektets vejen stå og sige, er fremtidens værtskab. Vi starter med det, der er mest tydeligt, og det er noget så lavpraktisk som tilgængelighedsbehov. Men som der også er blevet nævnt i dag, så er det, der er godt for nogen, jo godt for alle. Og det kan vi jo også se, når det er, vi kommer rundt, og det kan vi også høre, når vi snakker med vores virksomheder. De kan godt se, at en kørestol kører samme vej som dem, der kommer med barnevognen. Og derfor så handler det først og fremmest om at lære at se alle typer af turister. Og det gør, at man er nødt til at lære at se sin virksomhed med turistens blik. Og det er desværre ikke en selvfølge derude, og det er ikke ud af ond vilje. Vi har bare ikke haft gang i kulturforandring endnu, men det har vi nu. Og vi håber, at vi kan få lanceret alle de her ting til vores kollegaer i destinationlandskabet, og også til resten af landet efter sommerferien. Tak for jeres tid, og fordi I lyttede. Tusind tak til Christine. Og jeg tror, at vi her, jeg vil sige, at folk skal være velkommen til at finde dig om lidt i pauserne, fordi vi rykker videre. Og måske du vil gå ud og give mikrofonen videre til den næste. Fordi nu kører vi en lille paneldebat, som jeg vil moderere. Så vi skal have Katrine op, vi skal have Lars op. Jeg skifter lige slides her, så skal jeg nok også komme og hjælpe. Kører vi her. Sådan der. Yes. Ja. Så kan vi køre. Og vi er ved at få mikrofon på den sidste deltager, på Per. Og så, ja, bare sæt den her. Ja. Det er fint. Ja. Så tager vi lige. Må jeg stjæle den her? Jeg tror, det er fint. Vi skal bare lige have Per ind. Det er super. Du får den her, Per. Så bare lige det her lidt længere væk. Sådan der. Plads. Værsgo. Fedt. Jeg har ikke prøvet at moderere et paneldebat før, men jeg tænkte, det kan jeg godt. Især med jer. Det kan du så. Fedt. Måske til en start, så kan I selv få lov til at præsentere jer og sige lidt om, hvem I er. Vi kan starte med dig, Lars. Ja, jamen, jeg hedder Lars. Jeg er stort set blind. Jeg kan se en lille smule lys og mørke. Jeg kan ikke se nogen af jer, hvordan I ser ud, eller om I ser glade ud, eller om I ser sure ud. Jeg kan godt fornemme, hvis der kommer lidt lys ind over ved siderne og sådan noget, men det er sådan det niveau. Jeg har arbejdet med primært digital tilgængelighed i rigtig, rigtig mange år på forskellige måder. Aktuelt så sidder jeg i en virksomhed på et produkt, der hedder Acquia Web Governance. Det handler blandt andet om at lave noget tilgængelighed på virksomheders hjemmesider og holde øje med det. Og ved siden af det, så laver jeg også sådan nogle skærmlæsere. Vi hørte lidt om skærmlæsere før. Jeg laver sådan nogle skærmlæser-workshops, hvor man sådan på ret kort tid kan få indblik i, hvor godt fungerer mit købsworkflow eller mit booking setup, eller hvad det nu er, hvis man møder det som blind med skærmlæser. Sådan privat, jamen så er jeg bor på Amager, jeg er sammen med min kone og 2 børn, og er jo også, kan man sige, forbruger af ferier og kultur, og vil også gerne gå ud og spise en gang imellem, ligesom alle mulige andre mennesker. Det tænker jeg det. Katrine? Ja,
Jamen, jeg hedder Katrine Mejdal, og jeg er selvstændig tilgængelighedskonsulent, og jeg er døv. Og derfor så har tilgængelighed altid været vigtigt for mig, fordi jeg skal jo finde ud af at navigere i samfundet, når jeg ikke kan høre, og jeg kan overhovedet ikke høre noget, og jeg kan heller ikke tale. Der er mange, der spørger mig, om jeg kan... Sorry. Der var ikke lige tændt for mikrofonen. Beklager. Ja, skal jeg starte forfra, eller? Ja, tak. Ja. Ja. Yes, jamen jeg hedder Katrine Mejdal, og jeg er selvstændig tilgængelighedskonsulent. Og som I kan se, så er jeg også døv. Og det betyder, at tilgængelighed altid har været meget vigtigt for mig. Fordi jeg skal jo navigere i det omgivende samfund, og i forhold til, om jeg kan, kan jeg så gøre det på en ordentlig måde. Og når jeg er døv, altså jeg er døv, jeg kan overhovedet ikke høre noget. 0. Og jeg kan heller ikke tale. Og i forhold til mundaflæsning, så er det kun, hvis jeg har en kontekst at gøre det i, at jeg kan mundaflæse. Så derfor er det bedst altid, hvis man vil kommunikere med mig, skrive eller bruge tegnsprog. Det er de 2 måder, jeg kan kommunikere på. Og altså privat, så er jeg gift med en mand, og min mand er hørende, og vi har 2 børn sammen. Så så jeg er spændt på at være her i dag. Ja. Tak. Og så har vi Per. Så har vi Per. Ja. Per, han, der står Jysk nedenunder, og det er også rigtigt, det er det, jeg laver. Jeg arbejder for Jysk, og er salgskonsulent for Jysk. Jeg har arbejdet for Jysk i 33 år, så det er mange år, som butikschef. Og så for 13 år siden, så blev jeg syg, så fik jeg sklerose. Og det betød, at jeg mistede en del af min gangfunktion. Så jeg kom ned og arbejdede i flexjob og arbejder 20 timer om ugen. Men dengang jeg kom ned og fik en sygdom, så tænker jeg sådan lidt, man skal jo lige sluge, man har fået en sygdom. Det tager lige et par år. Og da det var overstået, så tænkte jeg, jeg skal simpelthen også ud og prøve nogle ting, og prøve at leve med den her sygdom, fordi det havde sådan lidt tilbøjeligt til, at det hele det var gået i stå. Og jeg gik ikke sådan ud, og alle de der ting, og fik nogle oplevelser. Så ville skæbnen, at FC København, de kom i 8. i sådan en fodboldturnering, og skulle møde Atletico Madrid. Og det er altså en fed kamp at komme ind og se. Så jeg tog min søn med ind og se kampen. Jeg ringede over til parken, og så siger jeg, I har det der ledsagerkort, hvor man kan tage en ledsager med ind. Er det noget, jeg kan gøre med min søn? Det var allerførste gang, jeg skulle prøve det. Og jeg fik simpelthen den venligste kvinde i røret, som rådgav mig, og hun spurgte ind og siger, er der nogle særlige ting, vi skal være opmærksom på? Så siger jeg, jeg skal ikke helt op under taget og sidde, jeg skal nok bare ikke så langt op. Og så er det vigtigt for mig, at jeg kan parkere og sådan nogle ting. Så siger hun, det fikser jeg, og du skal bare betale for 1 billet, så sender jeg 2, og så laver jeg lige nogle bemærkninger. Da vi så kommer over og ser kampen, der bliver vi simpelthen vist ind af en indgang. Vi får vores egen handicapparkering. Der står en mand og tager imod os. Vi skal gå 4 trin op ad trappen og sidder på række 4. Alene bare at sidde på række 4, det synes min søn jo var det fedeste i hele verden. Og vi så den kamp, og det var bare en fed oplevelse. Og dengang midt under kampen, der tænker jeg, det her det er der simpelthen for få, der ved, at det er en mulighed, det her. Fordi jeg var jo lige pludselig ikke Per, der havde et handicap. Jeg var lige pludselig den seje far. Og det betyder altså meget, når man har børn. Så det er lige kort om mig. Super, Per. Og det jeg sad og tænkte, jeg ville spørge dig om, det var, om du kunne beskrive en oplevelse, hvor du følte dig velkommen som gæst. Så den har du lige flettet ind i din intro her. Katrine, måske kan jeg give den til dig? Jo, altså, jeg tror, det vigtigste for mig, det er det her med, at jeg føler mig velkommen i et rum. Og det er det, når jeg kommer ind, ja, det kan jo være, at jeg kan komme ind, uden at føle, at jeg skiller mig ud. Og folk kan se, nå ja, hun er en del af det her. Altså, det er det, der gør en stor forskel for mig, faktisk. Og et godt eksempel var, jeg kan huske, jeg var i Colombia, langt væk fra Danmark, kan man sige, ikke? Så jeg var på besøg i Colombia, i en by, der hedder Bogotá. Og der er et museum, der hedder et Museum del Oro. Et guldmuseum. Og der var jeg så inde, det er 13 år siden eller sådan noget. Og de havde en udstilling, og jeg gik ind, og der var billeder, og alt muligt gik fint. Og så fandt jeg ud af, at alle touchscreens, altså alle udstillinger havde en touchscreen.
Og så kunne jeg så klikke, om jeg kunne vælge tegnsprog, jeg kunne vælge at forstørre teksten, jeg kunne vælge alle mulige ting. Jeg synes, det var helt vildt, ikke? Altså, det var selvfølgelig spansk tegnsprog, så jeg fik ikke super meget ud af det, men bare det, at det var der. Altså, at man bare kunne klikke på den der skærm, så kunne man klikke på afhængig af, hvad det var for en behov, man havde, og så få noget ud af udstillingen på den måde. Det synes jeg, det var bare en lille bitte ting, der skulle fikses, et klik på en skærm. Så det er det med, at teknologien skulle bare kobles op på, og det synes jeg for mig var det en fantastisk oplevelse. Ja. Der vil jeg gerne lige spørge nysgerrigt også, fordi jeg ved faktisk ikke svaret. Der er jo internationalt tegnsprog, for eksempel. Burde man have danske museer, burde de have det på dansk tegnsprog, og så måske også kigge ind i internationalt tegnsprog? Er der mange, der taler det? Er det bredt forstået? Jo, altså det korte og det lange er, at tegnsprog er jo ikke internationalt. Hver land har sit eget tegnsprog, og faktisk så varierer de rigtig meget fra hinanden. Og antallet af døve brugere er jo også meget forskellige. Ikke? Kan man sige, at i Danmark er vi en 3-4.000 døve, som bruger tegnsprog. Men det er jo så dansk tegnsprog. Så man kan sige, at hvert land og hver museum gør det på sin egen måde. Ikke? Jeg synes, det er fint, hvis det er tilgængeligt på sit eget tegnsprog. Ikke? Men man kunne jo også gøre det tilgængeligt på amerikansk tegnsprog, for eksempel. Jeg tror, de fleste kender amerikansk tegnsprog. Eller at man kunne vælge, at altså man har lavet noget, der minder lidt om det, vi har der på talesprog, der hedder Esperanto, som er en blanding af forskellige tegn. Det har vi også lavet på tegnsprog, hvor flere kan forstå, hvad der bliver sagt. Ikke? Det kunne man jo godt vælge at gøre det på den måde. Men hver land har sin egen variation. Det er måske den, jeg tænker på, som jeg tror, at EU nogle gange gør brug af til deres arrangementer, tror jeg. Ja, præcis. Ja. Hvad med dig, Lars? Kan du beskrive en oplevelse, hvor du har følt dig velkommen, som stak ud? Ja, jamen faktisk i sidste uge, der gik jeg ud for at spise på en restaurant med en kollega. Og lige så snart jeg kom ind på den her restaurant, så kom tjeneren hen og så mig og spurgte, om jeg havde lyst til et menukort på punktskrift. Og det betød jo, altså jeg læser faktisk ikke punktskrift, i hvert fald ikke godt nok til, at jeg gider at sidde og tygge mig igennem et helt menukort. Men det betød, at jeg følte mig set, og jeg tænker, det taler ind i den der, det her værtskab, vi har hørt om i nogle af de tidligere oplæg i dag, hvor vigtigt det er, at jeg blev set på den måde, lige med det samme, betød, at jeg faktisk følte mig meget mere tryg i, kan man sige, så rent faktisk at spørge om den form for hjælp, som jeg nu havde brug for, eller at jeg følte mig bare mere tryg i min kommunikation med det her vedkommende, som betjente os. Det, der måske er twistet på den her historie, det er, at den her restaurant, det var i Californien i USA. Jeg har aldrig, tror jeg, nogensinde oplevet det i Danmark. Altså det der med at få, som det første blev set og blev tilbudt et menukort på punktskrift, når jeg kommer ind. Og man kan jo sige alt muligt om USA lige nu og sådan noget, men det der, det betød faktisk, at jeg følte mig meget, meget mere velkommen i den der oplevelse, også selvom jeg rent faktisk ikke kunne bruge det der menukort til noget. Og det er jo desværre, kan man sige, stadigvæk sådan, at det er langt fra alle steder, men jeg har stadigvæk relativt ofte den her oplevelse. Hvis jeg kommer ind på et museum, for eksempel med min familie, min kone og 2 børn, og hun kan se noget, og jeg kan ikke se noget, og selvom det er mig, der siger, at vi skal have de her 4 billetter, og det er mig, der kører kreditkortet igennem, så er det jo hende tit, som billetterne bliver langet over til, og som får den efterfølgende besked af, ikke? Jamen, det er dernede, der sker noget for børn klokken det, og sådan noget. Ikke? Så der er en forskel i den der oplevelse af, hvad man egentlig bliver set som, når man kommer ind. Hvor tror du, den forskel ligger altså i de steder, der gør det godt? Hvad er det, der gør, at de gør noget anderledes? Hvor tror du, det kommer fra? Bredt spørgsmål, men... Ja, jeg ved ikke, hvorfor det lige præcis fungerede godt, det her sted i USA, hvor jeg var, men jeg tror helt sikkert, der er noget omkring med det her, altså noget berøringsangst, noget, man er ikke vant til at finde ud af, altså vi hørte det jo også i nogle af de tidlige oplæg med, vi har godt nok set, at der er en, der ikke kan se noget på vores campingplads, men vi har aldrig gået hen og spurgt om, hvorfor bliver du ved med at komme her. Det der med at begynde at se mennesker som mennesker, og ikke se mennesker som noget, der kommer oven på en kørestol, eller med en pind i hånden. Så altså, hvis man får lavet de der skifte til at se jeres kunder, jeres besøgende, rent faktisk som det, de er, ikke? Jo. Men kan man, så vender jeg måske lidt tilbage til Katrine, fordi du snakker om det der med at falde lidt ind, at blinde ind.
Kan det, Lars beskriver, hjælpe med at blende ind? Fordi jeg tror, mange netop kan have berøringsangsten. Og det kan være et misforstået forsøg på, at du ikke skal føle dig særlig. Jo, altså kort sagt jo. Altså fordi man kan sige, det er jo også dejligt at føle sig hørt og set bare i forhold til at blive spurgt om noget, ikke? Men hvis folk så ikke tør spørge, og bare lade være, så tænker jeg, spørg alligevel, ikke? Fordi jeg skal nok selv sætte grænsen for, hvad jeg har lyst til at blive spurgt om. Selvfølgelig skal man spørge på den rigtige måde, om det man gerne vil spørge om, ikke? Men altså, jeg synes, det er utrolig vigtigt at være åben og prøve at kommunikere med mig også. Jeg har også, altså den største forhindring, jeg nogle gange oplever, det kan være, når jeg går ind på et museum, og så spørger jeg, så har de for eksempel et audiospor, så spørger jeg så, jamen, kan I sætte en video på det audiospor? Altså på en bestemt udstilling. Er det noget, der er tekstet? Kan man have et alternativt lydspor, der kan lægge tekst på, eller tegnspor, eller andet? Jeg spørger bare. Og folk de bliver helt lamme nogle gange på museet, når jeg spørger om det, ikke? Og så bruger de 10-15 minutter på at give mig en eller anden hovedløs snak, eller så rende rundt som hovedløs kyllinger for at prøve at forklare mig, hvorfor. Og så føler jeg mig også sådan i den situation, så det er jo ikke meningen, at jeg skal være til besvær for nogen. Og det er tit det, der er den barriere, der rammer os med et handicap, for vi har ikke lyst til at være til besvær. Og hvis jeg føler, at jeg er til besvær, så mister jeg lysten til at komme tilbage til det sted. Fordi jeg har ikke lyst til at være irriterende for andre. Jeg har ikke lyst til at være sådan en irriterende menneske. At så skal jeg være sådan en, der klager over alt muligt. Sådan har jeg jo ikke lyst til at være. Jeg vil bare gerne være med. Være en del af det. Så det er det, ja. Det er god mening. Er det noget, du kan genkende, Per? Ja, jeg har faktisk, og det er sådan lidt en anden historie, men jeg har jo haft sklerose i 13 år. Da der så var gået 10 år, så når vi så til, hvor vi skal til at planlægge, hvad vi skal lave med sommerferien, min kone og jeg. Der er vores børn flyttet hjemmefra, så nu er det kun mig og hende, der er tilbage. Så sidder hun over for mig i sofaen, så kigger hun mig ind i øjnene, så siger hun, Per, jeg har faktisk altid hadet, når vi skulle på sommerferie. Okay, siger jeg så. Hvorfor siger du det? Jamen det har jeg simpelthen, fordi at jeg har aldrig vidst, hvor du kunne være med. Fordi jeg går dårligt. Og hvis vi så har planlagt, at vi skal et eller andet sted, og så jeg ikke kan være med, så er det jo ikke fedt for hende, eller for min kone, eller for mig, eller for dengang vores børn var med. Så skal man til at, som mor, som tror jeg, de fleste mødre agerer, stå midt imellem. Fordi hun vil jo gerne gøre det godt for mig, og hun vil gerne gøre det godt for børn. Så havde hun, i forhold til den foredragsholder, der var før, kunne læse det hele på nettet, så har hun ikke haft noget problem med at finde ud af, hvor hun skulle vælge ferie. Så det er faktisk sådan en pårørende historie i stedet for, og jeg tror virkelig, der er rigtig mange pårørende, der er ramt i det her også. Og for at vende tilbage til omsætningen og penge i kassen og alt det der, så er det jo klart, havde hun kunne læse, jamen tager I til Hobro, så er der oplevelse for hele familien, så er vi taget til Hobro, fordi så har hun fået sommerferie også. Det er jo sådan, man skal tænke, tænker jeg. Ja. Det er rigtigt. Har du oplevet nu er det godt blive lidt negativt, har du oplevet en situation, hvor det hele oplevelsen ligesom faldt lidt til fra hinanden? Ja, men det har det været, hvor vi har troet, vi havde undersøgt det, og hvor vi så, hvor man så faktisk kommer til destinationen, og så er det et ungt menneske, der står i receptionen, eller står og skal tage penge, og der er ikke noget galt i unge mennesker overhovedet. Men hvis vedkommende ikke har informationen om, for eksempel, at de tager ledsagerkort, så er det lidt ligesom om, så kommer man som handicappet, og man vil faktisk gerne have rabat og have en person gratis med ind. Så I kan godt se, så det er sådan lidt, så vil jeg sgu hellere bare betale den 100 kroner til ekstra, og så komme ind. Men så er det jo en dårlig oplevelse allerede inden man er kommet ind. Ja. Og så kan man så sige, at der så er lige pludselig 50 trapper, som de ikke har skrevet, og man har problemer med gangfunktionen. Så tager det jo altså voldsomt lang tid for mig at komme ned og op, og jeg er jo træt, når jeg kommer ned, og jeg er træt, når jeg kommer op. Så der kan lidt komme nogle udfordringer der kunne være dejligt at kunne læse sig til på den måde. Tak. Ja. Og tid går hurtigt, og jeg har lært, at man skal ikke pille ved folks frokosttid. Så nu tager vi, man kan fortsætte de gode snakke, det er også en del af hele ideen ved det her event. Men lige kort fra hver af jer, hvis I skulle give et råd til alle museer, hoteller, destinationer, eller I kan vælge en af dem.
Nu er der folk, der lytter med her i dag. Hvad skulle det så være? Vil du starte, Lars? Ja, men jeg tænker noget med at i virkeligheden at lave en balance mellem at se det her med tilgængelighed som noget, der sådan minder lidt om noget compliance, noget, altså der er nogle rent tekniske ting, vi skal have på plads, men samtidig også, og mindst lige så vigtigt, have det der menneskelige aspekt med, der gør, at de medarbejdere, man møder derude, faktisk ikke kommer med en eller anden form for berøringsangst, men kommer tør at stille spørgsmål, eller tør lige at komme hen og sige, hey, har du brug for et eller andet? Så den der balance mellem at kunne begge dele, tror jeg kunne tage det langt. Katrine? Ja, for mig, altså man kan sige, i oplægget i dag har vi meget snakket om tilgængelighed og digital og fysisk tilgængelighed, men tilgængelighed for mig handler om formidling. Det er formidling, jeg får min tilgængelighed. Når jeg kommer ind og siger, okay, er der en formidling, der passer til os alle sammen? Er der nogle alternative gode ting? Er der god belysning? Altså det kan være nogle små nuancer i situationen som en helhed. Og jeg tror, at det synes jeg godt, man kunne arbejde mere og mere. Eksperimentere lidt også. Altså det, som der også blev talt om før, tilgængelighed er jo en proces også. Altså som Lars også snakker om, det her med at se compliance, så har man tjekket af en checkbox. Det er også vigtigt at se, hvordan vi arbejder med det dynamisk. Det er noget, der er dynamisk. Det er noget, man skal eksperimentere med. Det er noget med, at man skal have brugerne af tilbudene, skal involveres i det. Det synes jeg er vigtigt at inkluderes. Det er nok det, jeg vil sige. Og Per, du har det afslut. Jamen, jeg tror, jeg vil sige, at medarbejderne på de forskellige steder, de har den korrekte information. Jeg tror, man kan snakke sig ud af meget, så har man bare informationen, så kan man altid guide lidt igennem. Det tror jeg på. Og det synes jeg er interessant, at det er det, I alle tre peger på. Ikke nogen af jer, der har sagt, putte en elevator ind i den fredede bygning, ikke at det ikke er noget, man kan kigge ind i, men som et første step, slip berøringsangsten og tænk over kommunikationen. Okay. Tusind tak. Jeg håber, der er stillet frokost klar. Jeg har ikke set, at det er kommet. Det er fedt. Tusind tak. Så nu har vi til 12:40, og så går vi på igen. Så jeg håber, I kan have nogle gode snakke, gå på opdagelse i miniudstillingen, og så ses vi her igen om lidt. Skide godt, Lars. Otte ud af 10 synes, det er svært at møde mennesker med handicap. Hvad? Det kommer virkelig bag på mig, at det er så mange mennesker. Det er skræmmende. Det er jo nok, fordi folk ikke sådan ved, hvordan de skal gøre op, hvis de møder en, måske en blind som mig, eller... Jeg tror, at folk er fordomme, at det handler om uvidenhed. Vi er jo alle sammen biologisk programmeret til, at vi gerne vil ligne hinanden. Også med et handicap er jo automatisk uden for den fællesnævner. De taler ikke til mig, men de taler til min hjælper. Når de opdager, at de ikke kan kommunikere med mig, så giver de bare op. Så går de bare. Det kan være grænseoverskridende, når folk sætter sig på huk foran mig, ikke? Jeg synes, det er meget svært og hårdt på en måde. Vores største gave som mennesker, det er vores medmenneskelighed. Man skal give lidt plads. Man skal også give lidt forståelse for, hvorfor man er lidt anderledes. Generelt hader mennesker med handicap med lidenhed. Vi kan godt lide empati. Brug den, når du møder mig. Det er i orden, du er nervøs, altså. Vi er ikke farlige. Vi er helt almindelige mennesker, men vi har bare nogle udfordringer. Jeg har bare kørestol, altså. Det er jo derfor, det hedder mennesker med handicap, altså. Jeg er et menneske, og der har et handicap. Men du kan bare sætte dig her. Der er plads. Hvis det er svært at møde et handicap, så mød mennesket. Så mød mennesket. Så mød mennesket. Så mød mig.
afbrydes med en nødmelding. Vi advarer om et stort gasudslip i området. Alle skal hurtigst muligt forlade byen i god ro og orden. Myndighederne overvejer at slukke for strømmen i hele området på grund af risikoen for antænding og eksplosion. Du er nu nummer 79 i køen. Hallo? Hallo? Er der plads til mig? Som voksen fandt jeg ud af, at jeg har ADHD. Det har fået mig til at tænke over, hvornår man har et handicap. Om man kan leve et godt liv med venner, med kærlighed og i fællesskaber. Jeg synes, at min diagnose kan gøre det svært at være en del af fællesskabet. Også i min fritid. Det er ikke kun mig, der oplever udfordringer. Personer med handicap står oftere uden for fritidsfællesskaber sammenlignet med andre. Men er der nogen, der formår at skabe nogle rammer, hvor alle kan være med? Og hvad sker der, når vi fjerner barriererne for mennesker med funktionsnedsættelser og skaber inkluderende rammer? Er det så stadig et handicap? Jeg snakker med en spejdergruppe, en rollespilsforening og en håndboldklub, der gør netop det. Lyt med i anden sæson af Er det et handicap? Vi skal nemlig høre fra Edis Adilovic, som vil give et meget konkret eksempel på, hvordan vi også relativt billigt kan bruge teknologi til at blive mere trygge. Så værsgo, Edis. Mange tak. Se, for 6-7 år siden, da jeg blev færdiguddannet, der arbejdede jeg med en lille socialøkonomisk virksomhed. Og der skulle vi over og holde et møde med det, der dengang hed Foreningen for Danske Døvblinde. Og så gik vi derover, og vi stod og ringede på, og det silede ned. Det er Høje Taastrup, og det regner, og vi står og ringer, og der er ingen, der åbner. Og så en af de her personer, som vi har med, får så ringet til en anden person gennem sin telefon. Og frem og tilbage, telefonen bliver lagt på. Det er fordi, det er en receptionist, som desværre ikke kan høre ringeklokken. Og det er sådan lidt et interessant eksempel, fordi det, vi skal snakke om, det er, hvordan vi blandt andet kan gøre beredskab mere tilgængeligt. Og det her, det er over en bred kamp. Jeg har nogle af budene på, hvordan det her kan gøres, og så har der jo været en masse eksempler på, hvordan det ellers også kan gøres. Jeg er født i Bosnien, og for dem af jer, som måske ser lidt fjernsyn og TV2, så ved I, at der for nylig har været en dokumentar, som Peter Ingemann har lavet. Balkan i flammer. Og da jeg skulle forberede det her oplæg her, så sad jeg og talte lidt med mine forældre og sagde, det her med beredskab, hvordan foregik det i Bosnien? Og så sagde de, beredskab? Hvad pokker er det for noget? Jamen, hvad gjorde I, når luftalarmen lød, når der faldt nogle bomber, når man skulle i skjul? Vi gik ud i vores kælder, som lå i samme niveau som huset. Og jo større det her trusselsbillede er blevet, jo mere har jeg begyndt at tænke over, jamen, hvad gør jeg egentlig? Fordi jeg kan godt som synshandicappet købe en 5 liter stunk, som jeg kan have fyldt med vand. Jeg har lidt ekstra gas til min Weber-grill, og
Når der nu er nogen, der er venlige at fortælle mig, at makrellen er på tilbud, jamen så kan jeg godt gå over og købe en 10 dåser af det. Men hvordan orienterer jeg mig? Hvordan gør jeg sådan, at jeg kan finde hen til et beredskabsrum, hvordan finder jeg rundt i tilfælde af en krise? Hvis der nu udbryder brand her, nu kan vi sige, vi er ret mange mennesker, så det skulle nok kunne løses. Men hvordan orienterer jeg mig? Hvordan kan beredskab være noget, der kan hjælpe mig som helt blind person? Jeg er uddannet inden for HR, og helt tilbage i tiden, der var min oprindelige plan, at jeg ville arbejde med rekruttering af mennesker med handicap ude på arbejdsmarkedet. Og det var det, der var den oprindelige plan. Men ret hurtigt, så kommer jeg ind i hele det her tilgængelighedsområde. Og det er sådan, så i al den tid, hvor jeg har kunne betjene en computer og bruge forskellige systemer, jamen så har jeg også været nødt til hele tiden at finde på nye løsninger, nye muligheder. Fordi desværre, så findes de muligheder ikke altid. Så når jeg har siddet på internettet og stødt på et eller andet utilgængeligt program, måtte sidde og kaste mig lidt ud i, jamen, hvordan kunne jeg eventuelt bygge et lille program selv, som måske kunne afhjælpe de her ting. Og det gjorde, at jeg hele mit arbejdsliv har beskæftiget mig med tilgængelighed. Og for en del år siden, 2,5 år, 3 år siden snart, så sad jeg til en workshop, hvor 3D-design og print var på programmet. Og jeg blev dybt fascineret af det her med, at du kunne sidde ved en computer, du kunne designe noget, og et par timer senere, så kunne du have noget konkret i hænderne, noget du kunne mærke på, noget du kunne fornemme. Fordi sådan som det er lige nu, og det gælder med alle de steder, jeg primært har været, nu da vi skulle finde herop, så er der et flot kort. Og det er jo super godt, når man kan se noget. Jeg er sådan en person, der elsker at gå til koncerter, og jeg lytter rigtig meget til heavy metal. Og det er der desværre ikke så mange af mine venner, der gør, så jeg tager tit alene afsted. Og jeg plejer altid at spørge, jamen, hvor er nødudgangen? Giv mig lige en hånd hen til, hvor jeg kan mærke, hvor nødudgangen er. Lad mig lige orientere mig lidt. Det er jo også det, I gør. De her muligheder, som vi snakker om, som skal gøres tilgængelige, og som skal være mere inkluderende, det er jo ikke når det brænder på, at vi så står, jeg skal lige hive mit skilt op af lommen, og jeg skal lige mærke, og der står med blindskrift her, at du, og okay, jamen så er det for sent. De her ting skal jo være klar, så vi kan komme over og orientere os, komme over mærke, komme over føle, og have en fornemmelse af, hvad er det, der foregår. Hvis der sidder folk, som har et synshandicap, enten her i rummet, eller online, så kan jeg fortælle dig lige nu, så ses der et billede af en taktil flugtvejsplan, som er 3D-printet og designet. Og tro det eller ej, det har jeg har designet det der. Og det er sådan lidt sjovt, at en blind skal til at lave noget visuelt grafisk tilgængeligt. Sådan lidt tosset, men det er nu de muligheder, der engang imellem er, og det er noget, der skal gribes. Den flugtvejsplan, som der er deroppe, den er lavet, så der både er blindskrift på, der er almindelig skrift, og så kan man mærke, hvor man er, hvor man befinder sig. Det er 3D-designet, og det er 3D-printet. Og det her med 3D-løsninger og 3D-kort, det er og generelt taktil tilgængelighed. Vi har teknologien, vi har mulighederne for at
at gøre de her ting. 3D-printere, de er efterhånden så billige, at en arbejdsplads, Beredskabsstyrelsen, hvem det nu er, kunne have dem stående, kommuner, offentlige institutioner, spillesteder. Og så er det jo sådan, at de her filer, de kan jo deles og printes. Og det gør det lige pludselig meget mere tilgængeligt, at i hvert fald at bringe en dimension ind i beredskab, som kan være med til at afhjælpe nogle af de her udfordringer, som der kan være i forhold til, når krisen rammer, når der sker noget, jamen hvordan får vi så mange som muligt med? Det her det er noget, der kan bruges i forhold til, jamen du sidder til en øvelse, du får overrakt et kort, som du lige kan mærke på, orientere dig efter. Du har måske en QR-kode, du kan scanne, så du kan få en audiodeskription af, hvad er det, der foregår på det her kort. Og på den her måde kan vi bruge en hverdagsteknologi, i hvert fald en større hverdagsteknologi, end det har været, for at tilgængeliggøre nogle af de her udfordringer. Og det er bare en lille bid af det. Det er ret omfattende, fordi vi ikke kun skal have mennesker med synshandicap med. Og derfor så er det her bare en lille bid. Se, nogle af de her kort, jeg har lavet førhen, nu skal jeg jo lige se, om jeg kan finde et kort. Det her, som dem af jer, som kan se, kan jo godt se, hvad det er. Dem, som ikke kan se, så står jeg lige nu i hånden med et oversigtskort over et område, der hedder Toveshøj, som findes i Aarhus. Og det er fordi, de er i gang med en større renovering af hele området, og deri, der tænker de tilgængelighed. Det her er et meget, meget simpelt kort. Det står med både blindskrift og almindelig skrift, og så er det til at mærke på, hvor er busstoppestedet, hvor går man ind, hvor er de forskellige blokke. Det er meget, meget simpelt, det er meget, meget lavpraktisk, og det her, det kan også gøres væsentligt mere, skal vi sige, kompleks. Du kan lave de forskellige farver. Det kan være, at der er nogen, der har en smule syn, men har svært ved at se kontrasterne. Jamen, så kan man lave det sådan, så skriften er en type farve, og baggrunden er en anden type farve. Du kan have QR-koder, NFC-koder, og det er bare helt, helt fantastisk i forhold til at gøre beredskab, gøre overblik mere tilgængeligt. Og hvorfor? Hvorfor skal vi benytte os af den her teknologi? Jamen det skal vi, fordi det er billigt. Det er noget, der kan klares i løbet af nogle timer. Har du en dygtig designer, jamen så ved de godt, hvordan de laver nogle figurer på et kort. Der findes efterhånden en masse AI-værktøjer, hvor du indtaster en adresse, og så kommer der et færdigt kort ud, og så kan du selv tilpasse det. Og så kan du printe det, og så har du lige pludselig gjort en lille bid af, hvordan noget kan gøres mere tilgængeligt. Så jeg vil gerne lige bede jer om at kigge på det her, og så skal jeg nok lige fortælle lidt om, hvad der foregår. Så brug bare lige 20 sekunder på at kigge. Er der nogen, der har et bud på, hvad det her er? Og lad være med at række hånden op, fordi så sidder vi her i lang tid. Så bare lige komme med et hurtigt bud på, om I ved, hvad det her kunne være. Ja, der er et bud. Der bliver spurgt, om det ikke er noget kode, der skal oversætte nogle koordinater og noget tekst til blindeskrift. Og jo, det er nemlig fuldstændig korrekt. Det her, det er en bid af den kode, som jeg har siddet og designet, som var den her tidligere flugtvejsplan, I så. Så når jeg sidder og designer, når jeg sidder og arbejder med 3D, så bruger jeg et program, der hedder OpenSCAD, CAD. Og det er simpelthen et program, hvor du kan
via tekstinput designe grafiske materialer. Og det er simpelthen derfor, at det kan lade sig gøre, det her med, at jeg kan sidde og designe de her ting. Det er en mulighed for at gøre beredskab, gøre overblik, gøre tilgængelighed mere udbredt, så flere mennesker kan have gavn af at vide, jamen hvordan kommer vi ud af en brændende bygning, hvordan finder vi rundt i evakueringslokalet, hvordan kommer vi hen til det her lokale, hvor er opmærksomhedspunkterne. Og derfor så håber jeg, at det her har været et lille indblik i, hvordan man kan bruge noget hverdagsteknologi til forhåbentlig at kunne arbejde endnu mere inkluderende med beredskab. Fordi en beredskabsplan er god, så længe den kan benyttes af os alle sammen. Tak for nu. Otte ud af 10 synes, det er svært at møde mennesker med handicap. Hvad? Det kommer virkelig bag på mig, at det er så mange mennesker. Kæft, det er skræmmende. Det er jo nok, fordi folk ikke sådan ved, hvordan de skal gøre, hvis de møder en, måske en blind som mig, eller... Jeg tror, at folk er fordomme, at det handler om uvidenhed. Vi er jo alle sammen biologisk programmeret til, at vi gerne vil ligne hinanden. Også med et handicap er jo automatisk uden for den fællesnævner. De taler ikke til mig, men de taler til min hjælper. Når de opdager, at de ikke kan kommunikere med mig, så giver de bare op. Så går de bare. Det kan være grænseoverskridende, når folk sætter sig på huk foran mig, ikke? Jeg synes, det er meget svært og hårdt på en måde. Vores største gave som mennesker, det er vores medmenneskelighed. Man skal give lidt plads. Man skal også give lidt forståelse for, hvorfor man er lidt anderledes. Generelt hader mennesker med handicap med lidenhed. Vi kan godt lide empati. Brug den, når du møder mig. Det er i orden, du er nervøs, altså. Vi er ikke farlige. Vi er helt almindelige mennesker, men vi har bare nogle udfordringer. Jeg har bare kørestol, altså. Det er jo derfor, det hedder mennesker med handicap, altså. Jeg er et menneske, og der har et handicap. Men du kan bare sætte dig her. Der er plads. Hvis det er svært at møde et handicap, så mød mennesket. Så mød mennesket. Så mød mennesket. Så mød mig. Udsendelsen afbrydes med en nødmelding. Vi advarer om et stort gasudslip i området. Alle skal hurtigst muligt forlade byen i god ro og orden. Myndighederne overvejer at slukke for strømmen i hele området på grund af risikoen for antænding og eksplosion. Du er nu nummer 79 i køen. Hallo? Hallo? Vi skal nemlig høre fra Edis Adilovic, som vil give et meget konkret eksempel på. Er der plads til mig? Som voksen fandt jeg ud af, at jeg har ADHD. Det har fået mig til at tænke over, hvornår man har et handicap.
Om man kan leve et godt liv med venner, med kærlighed og i fællesskaber. Jeg synes, at min diagnose kan gøre det svært at være en del af fællesskabet. Også i min fritid. Det er ikke kun mig, der oplever udfordringer. Personer med handicap står oftere uden for fritidsfællesskaber sammenlignet med andre. Men er der mon nogen, der formår at skabe nogle rammer, hvor alle kan være med? Og hvad sker der, når vi fjerner barriererne for mennesker med funktionsnedsættelser og skaber inkluderende rammer? Er det så stadig et handicap? Jeg snakker med en spejdergruppe, en rollespilsforening og en håndboldklub, der gør netop det. Lyt med i anden sæson af Er det et handicap?
8 ud af 10 synes, det er svært at møde mennesker med handicap. Hvad? Det kommer virkelig bag på mig, at det er så mange mennesker. Kæft, det er skræmmende. Det er jo nok, fordi folk ikke sådan ved, hvordan de skal gøre, hvis de møder en, måske en blind som mig, eller... Jeg tror, at folk har fordomme, at det handler om uvidenhed. Vi er jo alle sammen biologisk programmeret til, at vi gerne vil ligne hinanden. Også med et handicap er jo automatisk uden for den fællesnævner. De taler ikke til mig, men de taler til min hjælper. Når de opdager, at de ikke kan kommunikere med mig, så giver de bare op. Så går de bare. Det kan være grænseoverskridende, når folk sætter sig på huk foran mig, ikke? Jeg synes, det er meget svært og hårdt på en måde. Vores største gave som mennesker, det er vores medmenneskelighed. Man skal give lidt plads. Man skal også give lidt forståelse for, hvorfor man er lidt anderledes. Generelt hader mennesker med handicap med lidenhed. Vi kan godt lide empati. Brug den, når du møder mig. Det er i orden, du er nervøs, altså. Vi er ikke farlige. Vi er helt almindelige mennesker, men vi har bare nogle udfordringer. Jeg er bare kørestol, altså. Det er jo derfor, det hedder mennesker med handicap, altså. Jeg er et menneske, og der har et handicap. Men du kan bare sætte dig her. Der er plads. Hvis det er svært at møde et handicap, så mød mennesket. Så mød mennesket. Så mød mennesket. Så mød mig. Udsendelsen afbrydes med en nødmelding. Vi advarer om et stort gasudslip i området. Alle skal hurtigst muligt forlade byen i god ro og orden. Myndighederne overvejer at slukke for strømmen i hele området på grund af risikoen for antænding og eksplosion. Du er nu nummer 79 i køen. Hallo? Hallo? Er der plads til mig? Som voksen fandt jeg ud af, at jeg har ADHD. Det har fået mig til at tænke over, hvornår man har et handicap. Om man kan leve et godt liv med venner, med kærlighed og i fællesskaber. Jeg synes, at min diagnose kan gøre det svært at være en del af fællesskabet. Også i min fritid. Det er ikke kun mig, der oplever udfordringer. Personer med handicap står oftere uden for fritidsfællesskaber sammenlignet med andre. Men er der måske nogen, der formår at skabe nogle rammer, hvor alle kan være med? Og hvad sker der, når vi fjerner barriererne for mennesker med funktionsnedsættelser og skaber inkluderende rammer? Er det så stadig et handicap? Jeg snakker med en spejdergruppe, en rollespilsforening og en håndboldklub, der gør netop det. Lyt med i anden sæson af Er det et handicap?
Right. So, are we ready to continue? Yes. Great. And we will do the next session in English because we have a guest with us, a visitor. Magnus Berglund has come all the way from Stockholm, I believe, the greater Stockholm area, and will give us a presentation about seeing accessibility also as a business value. So, Magnus, feel free to take the stage while I struggle with the technical part here, but you actually have planned to go without a presentation, Yeah, right? of course. Perfect. Take it away. Thank you very much. I even going to put up on LinkedIn that I'm in the beautiful Copenhagen. And today it's not so sunny. Yesterday I came, it was really, really nice. And thank you for coming here. I have working with this for many, many years. I started with this 2003, and I was working for hotel chains called Scandic and building up their work for 17 years to the Corona come. But I'm from the start, I am a chef. I work in the restaurant and in the hotels, and I was getting a sickness, a rheumatic sickness, 99, so I couldn't work anymore. But before that, if you ask me, I know everything about hotel restaurant. I thought. I didn't know anything about how it was to have any sort of disability and travel. In 2002, I couldn't walk so much. I have a service dog, going with a stick, sometimes in a wheelchair. And I was going for a big wedding outside Malmö. And so I was going into the website and checking how is it for me to going from Stockholm to Copenhagen and then take the train to Malmö. No problem. I could get assistance service. I could even getting help with the train. I find that information on the website. 2002. Perfect. I book it. Then I go into 5 different hotel chains, checking what sort of service you're having for me that have a little problem to walk. And I couldn't find anything. Lots of information. I mean, lots of information. One hotel told me where the nearest museum was. I even could find where I could rent a horse. Lots of things. But the only thing I really could find was Scandic Hotel have a symbol with a wheelchair, and that's it. So do we have a chair to sit in? And what is a disabled room? I'm working many years in the hotel. I didn't know that we're having disabled rooms in the hotels. So I didn't know anything. So I booked off my trip. Because it was my first trip, I didn't feel so good, so I booked it off. So I was thinking, if I book it off, how many else is it that do that just because they don't having the right information? And what can we do? So I called Scandic Hotels because I have a contact that and then they 2003 in the autumn I started working there. And give me 3 months to show what we could, and then I worked there for 17 years. But really, what did we do first? Yeah, Scandic Hotel was extremely good and still are on environment. So I start looking, how did you work with that? How did you start with that? How do you include in that to all the team members? So the first we did was rent wheelchairs. So we rent 3 wheelchairs for the office. That time I think it was 150 people that were working. So that's just one part of all sort of disability, but extremely good way to getting up the discussion. That was what we wanted. Not to learn how to go wheelchair, we want to having the discussion. And the interesting was everyone come back and said exactly the same thing. Magnus, really good. I don't learning how to go to wheelchair for 2 hours. And who have built that? You can't have a suit in a wheelchair, getting too hot. But give me a week, it's going to work. And give me a week. I'm coming into the elevator, and I've seen many people that sit in wheelchair, drive cars, so I can do that. So yeah, it's going to work in the office. Now the big question was that everyone asked, 150 people, how do you closing the handicap toilet? We had 4 built the handicap toilet, and no one could close them.
Don't worry, I'll find it on every airport in Europe, even today in the Copenhagen. Even on this handicap toilet, you can't close it. Here. And I find 8 handicap toilets in EU building, thinking that costing 1.1 billion euro to build, and you can't close it. Do everyone know what I'm meaning? When you open it outside, then go in the wheelchair, then try to reach the handrail. If you don't putting up a railing under, they're costing 20 euro, maybe 15 euro under here, then you can close it. And I was in EU, and there I'm finding the biggest handicap toilet in my life. I mean, you could get in the bed, no problem. I was so big, they're thinking about everything. You can reach the soap, you can see the mirror, everything was perfect. So, I need to use this one. So, when you're sitting on the toilet, on this perfect disabled handicap toilet, there you're sitting, then you want the toilet paper. No problem, going up, go 1.5 meters to the wall, and go back and sit. And I've seen that even in the Copenhagen airport. So, I've seen this everywhere, even in this toilet. It's the same, you can't close. So the interesting is here, I'm going to ask you, how many of you have any time seen a handicap toilet, been in a handicap toilet? Everyone, yeah. How many of you was seeing that something was wrong, that here I can't close the door, or here I can't reach the soap, or here I can't... How many of you have seen that? Put up your hand. How many of you was going directly to the reception and told them so they could fix it? Yeah, because I can promise you, if we break the lamp here, everyone is going to tell the reception the lamp is broken. Oh, sorry. Oh, I do like this. Please come. And everyone is going to go to reception and tell the lamp is broken. And that's the big problem. We don't think about that. We haven't done anything wrong, but we don't think about that. So the thing we're learning as it was when I was working, okay, we need to do some sort of standard so we can go forward and fix this. Good. Then we education the technical guy so that is fixed. Then we do that. Okay, so then it's done. Then you're coming into the breakfast area and you're still sitting in a wheelchair. Then you want, in Sweden, have a cup of coffee. You don't drink coffee if you sit in a wheelchair, you only drink tea. Because in the most buffet, the tea is down here and the cup of coffee is up here. So someone has decided you can't drink coffee if you're sitting in a wheelchair. And that's the normal thing. Okay, then we understand we need to training all the people that are working in the breakfast area to putting down the cup of coffee. Then we understand that we need to train the people that are working in the reception, that they need to telling the people that are cleaning the room that I'm sitting in a wheelchair, so they need to go up before and putting down the shower. All the things I speak about here, it don't cost any money. It's the changing, how we need to change our way, how we need to education all our team members to do things like that. And that's the most important. We understand we need to education all our team members. Everything from how do I treat a person that maybe don't see so well or don't hear so well or have problem to walk or just break the leg. That was thing we understand. Is this big business? Extremely big business. And I don't think we understand how big business this is. So I'm going to ask first, how many of you want to be disabled? Please put up your hand. No? Okay, how many of you want to be 75 years old and older? Please put up your hand. And then tell me how. We're just going to go on the number. The interesting is here, if you're 75, 70% have some sort of disability. But the most interesting is, if you're 65, 51% have some sort of disability in Europe. Who is spending the most money on traveling and leisure? Spending 50% of the money is over 60. That's your market. That's your market. In England, I was speaking in England for a few weeks ago, and they're having 11.7 million people that is over 65. And that's people. So
that's why it's so important we understand that we education. And we did a test when I was working in Scandic, 2005 education, 55 hotel. 1 year later, we sold 15,000 more room nights on the conference sector, only to big companies. Because, we need to speak about that, because people with disability, are working in big companies. And one person in a wheelchair, one person that don't see so well, can decide where a whole conference is going to come. And that was one thing we really learned. Next is information. Information is so important to getting the right business. Of course, it's important that we measure in the hotel, the saber rooms and like that, and telling how high is the bed and all that things. But it's, on the same time, it's very important that you're telling small things like how many meters is it from the parking into the hotel. Many times we just measure and telling how many meters is it from the handicap parking. But if you're tourists, you don't have handicap parking maybe. And many people in Sweden don't have handicap parking. And I may be driving my mother, that is 90 years old. She don't have handicap parking. So we need to know if we can come to you. And the most important, she has a problem to walk. So she need to know, are we going to having our rollator with us or leave it? She wants to leave it at home and hold my arm. And I'm getting lots of pain. But that's my problem. But that's things we need to know to come to that place. And it was in one really big building outside in the middle of Sweden, and they have lots of buildings there, and we're going there for midsummer, big midsummer buffet. So we called before, because I asked, how is it? And they told me, no problem. You can drive your car all the way down to restaurant, and then you can parking 100 meters away, but that's no problem. You have a ramp, you have all the things. And it was perfect when you come there. But there was no information on the website. If they had on the website, I'd book it directly. Now I didn't book it directly the first time because I thought in my head, no, it's an old building, it's not going to work. That's exactly what I was thinking. So it was losing the first business on me because they didn't tell us. So it's so important with all this sort of information. That was the same. I was in Arlanda, and yesterday I was coming in Copenhagen airport, and I was really looking. I was seeing signed where to go to taxis. And then I'm coming out. If I have someone in a wheelchair taxi, then you need to call this number. And I didn't understand his Danish, but I couldn't find that information. And that's the same in Arlanda, Swedish airport too. We had a person that was over in Sweden for a few years ago, sitting in wheelchair, working for a big company in London, coming here for checking in Stockholm for a doctor conference for over 15,000 doctors. Big doctor conference. He was coming into Arlanda. He didn't think, he thought in the Nordic, everything is going to work perfect. I mean, it's the Nordic. He coming here with a wheelchair. And after 2 hours, he still didn't have any car to getting up because he didn't know that he needed to pre-book because he don't need to do that in London. So he was taking the plane home, and they booking all the conference with 15,000 doctors in Beijing because there was no problem. But because we didn't having the right information on the website. So I just want to take out small things here to understand how important it is. And we need to start into seeing what sort of standard should we having in education. Because even if we have one person that may be shot for disability questions in the airport or in the city, we all need to work with these small things. Everyone needs to work with that. That's so important again. Education and information, then you're getting lots of more business. And sometimes you don't know that you have lost business. And that's the big thing. I know when I was working for Scandic, now I can tell much more. I know other hotels, they thought they had lost the business because of the price or something else. They didn't know that they lost the business because of they didn't having the right information about accessibility. And sometimes the competition hotel was better, but they didn't talk about that. And that's, again, tell everything. And when you're going for a conference, how many of you have been on conference? Everyone? Yeah?
And you're always getting, in the end of the conference, when it's at, if you have any special needs, please tell us, right? What is special needs? I don't know. We was doing one test when I was working there, didn't ask about special needs. We was telling, what do you need? We was telling things like, if you break a leg, if you need a chair to sit in the shower, please tell us. If you need gluten or lactose product, we have that. If you need alarm clock, if you don't hear well, we have that. If we start speaking about the product and not about disability, we're getting different answers. Big different answer. And it was so funny. I always go around in hotels, I still do that, in week 11, 12, and 13, because then you have most people that break the leg, because we have winter fair 7, 8, and 9, and 10. So in Sweden, most people break the leg. So fast I see a person in a hotel that going with a stick or two crutches. I ask, when you check in, did anyone ask you if you need a chair to sit on the shower? Never happened. Do you know what the guests had? Oh, do you have that? That would be wonderful. They don't know about that, so they don't ask about that. But if in someone in wheelchair, we may ask that. So that's the big thing, that sometimes hotels have many good things, but we don't tell about that. And I can speak very, very long time about that. I need to see what the time is, so I don't hold it up. Yeah. 7 minutes. Yeah, so we can start with, I can speak so much about that, but because we need to see that the most important is to include this in all the projects that you work with. Getting all the team members in this. Because this is not only about getting business, it's about the same, about safety. What are you doing in your office or in the hotel if the fire is coming? What routine do you having if someone don't hear so well or don't see so well or sitting in a wheelchair? What sort of routine are you having? So just taking that up in your office is going to be a big change. And go back to your office and seeing, can I closing the disabled toilet? Just to do things like that. Or if we have someone that is short, can he reach the cup of coffee? Or do we need to put it down? Small things like that, because it don't need to cost money. I remember when I started working with this scanner, we had a stand that I think was 93 points. Now I think it's much bigger, and I think it was 60% of the points was mandatory to fix now, because that was not things that cost any big money. Everything from seeing that you can closing the disabled toilet, but on the same time, when you're coming to a reception's desk, a stick holder, so you can put up your stick. And when you go into the pharmacy, they have that very much today. And that was copied from Scandinavia first that had that in a hotel in Norway. And that's costing about €1. So it's no big thing that's changing. And the interesting is people don't use that for the stick. All the women I said putting the handbags on that. So that's good. So, so it's so small things that you can do it. So the last questions for you. How many of you are using handicap aid, helping aid every day? Please put up your hand. Okay, all others that didn't put up your hand, can you please promise me to don't do that the next 48 hours? Please. Okay, 48 hours. So what are you not allowed to use? So we're starting with the TV. The remote for the TV was built only for a person that was disabled in Canada. So you're not allowed to use your TV. So you need to go up to your TV and find this one and push, go that tonight, because that was not built for you. Then how many of you are driving a car? How many of you are locking up the car with a key, not push button? Locked it, yeah, no push button. You don't have push button? Okay, all car, good. All others don't use that because that was only built for people in wheelchair. So you can stop do that too. You can leave the car to me. And we can going forward in the bathroom. Do you having this one for the bathroom for that? Because that's only for rheumatic people, was built for in a hospital in Sweden the first time. And we can going on so many things that you don't think about. That was the first time was built for someone that have some sort of disability. I mean, Bell was not building a telephone. He was building a hearing device for his mother, and then was a telephone. So everything started with that.
And that's what we really need to remember. Thank you very much for coming here. I love Denmark and I love Copenhagen, and I met lots of people. I'm going to be here all the day, so if you want more questions, I'm going to be outside there because my Danish is not that good. I understand maybe 70%, sometimes 50%, but I try. Anyone that have any questions when I'm in here? Tobias, do you have any questions? We have one from Lars. Yeah, Lars, please. Can you tell a little bit about how did it start back in 2003? I think you said in Scandic. How came this change? I mean, for Scandic to have you as a resource to start working on accessibility, that takes some change in the leadership or something. But how did that actually start at that point, at that early point? That started because I told them. I coming up with a business idea. I showed them how much money they could make and what they could do. And I had the first meeting with the person that was charged for social responsibility, and then I had the meeting with Frank Fiske that was charged for Scandic for Sweden and Hilton on that time. So that was my idea, so that's how it started. But I didn't know so much about disability because I know about the hotel business. That was the big thing, I think. And then I was learning from all the disability organization. I think and that was the big difference. Okay. Other questions? No? No. Thank you very much for coming here. Thank you. Thank you so much, Magnus. I have two microphones all of a sudden. Come here. And I think the next speaker is just getting mic'd up. I don't know if you jinxed it, Magnus. I was trying to turn on the television and the remote didn't work for me. No. I had to have someone younger than me work it, apparently. I work in tech, but it's all digital. 1 second. We'll do it outside. Hej. Hun er meget godt. Perfekt. Vi skal lige have video. Ja. Vi skal lige tjekke, at... Du slår dig løs. Cool. Jeg tror, det der foregår lige nu, det er, at vi har en oplægsholder, der godt kunne tænke sig at vise noget i videoformat. Og det kan faktisk godt høres her i lokalet, men vi har også folk, der kigger med online, så det vil vi gerne også kunne tilbyde dem. Så igen får vi lige tech-support herpå. Jeg er meget imponeret over, så hurtigt du kan oversætte... Det er min computer. Skal vi bruge de? Ja, fordi jeg tror, vi bliver nødt til. Så er det lige meget. Hvordan klikker? Ja, det vil jeg gerne. Min udspil. Sådan der, skal vi lige tjekke. We'll take a minute or two, so there's just time enough to get another cup of coffee. Or a leftover croissant. Ja, kan du... Skal jeg gøre noget? Jeg tænker bare, at du får lige lidt... Hvor var der den, der klikker henne? Ja, det står jeg. Der står du med. Kan du prøve lige bare lige at afspille videoen igen? Ja. Så vi er helt sikre. Som politisk interesse og overskuddet for Cirkusmar er med til at bidrage til Muskelfondens arbejde. Spiller det? Godt. Sådan. Fungerer det? Ja. Jeg får at vide, at det fungerer. Perfekt. Alle er med. Alle er inkluderet. Det er godt. Men så er vi jo klar. Ja, vi har Mia Jørgensen med os fra Muskelsvindfonden, som gerne vil fortælle os om cirkus. Så take it away. Tak skal du have, Tobias.
Jamen ja, jeg hedder Mia og er projektleder på Cirkus Humarum, arbejder hos Muskelsvindfonden. Og synes jo på en måde, det er lidt angstprovokerende at stå her og skal snakke om tilgængelighed, fordi det er jo ikke det, jeg føler, jeg er ekspert på. Jeg føler, at jeg og vi er eksperter på at lave events. Men fordi vi jo arbejder i Muskelsvindfonden, så er det jo bare en kæmpe del af vores arbejde og noget, vi gør rigtig meget ud af og forsøge at indføre mere tilgængelighed på vores events. Også selvom at vi holder dem ude på en græsmark, og det bliver lidt håndholdt en gang imellem. Så jeg vil prøve at fortælle lidt om, hvordan vi gør det i dag. Og først og fremmest, så er det jo ikke sikkert, at alle lige har børn i alderen 4-6 år har været ude at stå på Cirkus Humarum. Så jeg tænker først og fremmest, at jeg lige vil sige lidt om, hvad Cirkus Humarum egentlig er. Og helt kort, så kan det siges, at det er det her. Hvad jeg synes er et super flot og dejligt rødt cirkustelt og blå himmel og en masse glade mennesker, der er på vej ind på vores cirkusplads, hvor vi har en masse aktiviteter, man kan lege med 2 timer før forestillingen, inden man skal ind og se sine helte inden fra DR Ramachan inde i cirkusteltet. Ja. Cirkus Humarum er lavet i et partnerskab mellem Muskelsvindfonden, hvor jeg sidder, og det er Ramachan og det er Big Band. Og man kan sige, at det er et partnerskab, hvor vi alle 3 gør det, vi er bedst til. Hos Muskelsvindfonden, der har vi en afdeling, hvor vi laver indsamlingsevent for at samle penge ind til Muskelsvindfonden. Så vi er gode til at lave events. Ud af Cirkus Humarum tænker jeg, I kender Grøn Koncert, de fleste af jer, og vi har også en række andre mindre events. Så det er det, vi står for. Jeg har en masse kollegaer, der laver alt omkring frivillighed, praktik, kommunikation, mad og salg på pladsen. Alt det der. Altså, vi skaber ligesom rammerne og skaber selve eventet, kan man sige, der er Cirkus Humarum. Det Ramachan er god til, det er at skabe nogle rigtig fede børnekarakterer, som taler lige ind i, hvad børnene synes, der er sjovt at se på i fjernsynet, og de bliver så vækket til live inde på scenen i Cirkus Humarum. Og det er Big Band, de laver også det, de er gode til, og det er at spille fantastisk musik, som de gør hver dag, når vi laver forestilling. Foran alle de børn, der sidder i teltet. Så vi gør alle 3 det, vi er bedst til, og det har vi gjort siden 2009, hvor Cirkus Humarum startede. Nu er vi efterhånden så stort et arrangement, at vi får typisk over 100.000 besøgende på sådan en sommer. 105.000 besøgende fik vi i 2025. Og de er så fordelt over 48 forestillinger, som vi holder i Ballerup og i Aarhus. Og det sidste tal, det er mest bare blær, jeg har taget det med for, fordi det er vi også rigtig glade for. Vi har en rigtig høj tilfredshed, og det er vi jo mega stolte af, og også mega ydmyge over. Men det siger også noget om, at når vi laver Cirkus Humarum, så er det vigtigt for os at lave et kvalitetsarrangement. Man skal virkelig komme og synes, at både det, der sker inde i forestillingen, og det, der sker ude på cirkuspladsen med vores aktiviteter, det skal være høj kvalitet, og det skal være noget, vi kan være stolte af. Yes. Og så har vi det her. Det er sjovt, når alle er med, synes vi, i Cirkus Humarum. Det er vores logo-motto, hvad man nu vil kalde det. Og det er vores oversættelse af den vision, Muskelsvindfonden har omkring plads til forskelle. Vi har bare oversat det til en lidt mere børnevenlig version. Og det prøver vi at tage med i alt det, vi laver på Cirkus Humarum. Det er både, når vi snakker inde i forestillingen, at vi har nogle emner med, der kan lede ind i det her plads til forskelle. Det er sjovt, når alle er med. Jeg ved ikke, om nogen så vores forestilling sidste år, men der var for eksempel et nummer med den gode hr. Skæg, som havde et usynligt handicap og havde det lidt svært ved det. Og det synes vi også er fedt at have mulighed for at sætte spot på, når der sidder 2400 gæster i teltet, som der gør til en fuld forestilling. Og det samme det gør sig jo gældende, når vi laver vores aktiviteter ude på pladsen. Vi vil gerne have, at alle skal kunne være med. Og det er også sådan et krav for os, når vi skaber nye ting, at der skal være tilgængelighed hos os. Nu stod jeg lige og snakkede med en før. Sådan, det er jo meget sådan, hvad er tilgængelighed? Det er jo meget det, man møder, og man kan sige, at vores baggrund i Muskelsvindfonden gør jo også, at vi nok ofte tænker fysisk tilgængelighed. Så det er også derfor, jeg tænker, sådan, det er lidt svært at komme og sige her, vi laver en masse tilgængelighed, fordi der er sikkert også en hel masse ting, vi ikke er lykkedes med endnu, men vi prøver i hvert fald det bedste, vi kan. Og sikre, at alle kan være med, også ude på pladsen. Nogle gange kan man ikke være med
på samme måde, som man kan, hvis man ikke har et fysisk handicap, men vi prøver ligesom at sige, sådan, det skal være muligt at deltage, også hvis man for eksempel sidder i kørestol eller er dårligt gående, eller har et eller andet. Og et sidste sted, vi også arbejder meget med plads til forskelle, eller det er sjovt, når alle er med, det er blandt vores frivillighed. Det har jeg ikke taget så meget mere om i dag, men der kæmper, det er et forkert ord, men der arbejder vi rigtig meget med plads til forskelle, fordi at vi gerne vil have nogle forskellige mennesker ind på vores pladser. Der skal være plads til, at man kan komme, som man er, og man kan komme med de forskellige kompetencer og ressourcer, man nu engang har. Yes. Og så har jeg taget den her video med Simon, vores formand, som jeg synes siger det rigtig fint ude på cirkuspladsen. Overskuddet fra Cirkus Summarum er med til at bidrage til Muskelfondens arbejde, og det er sådan nogle ting som politisk interessevaretagelse, netværksdannelse, kommunikation og forskning. I Muskelfonden er det altid samlet på oplevelser, mens vi samler ind. Jeg synes, det er fantastisk, at vi sammen med DR har kunnet skabe noget som Cirkus Summarum, som bygger på et univers, børnene kender, fordi min datter er jo bare sindssygt begejstret over at møde dem, hun ser op til. I Muskelfonden, der brænder det for at skabe plads til forskning. Så det er ikke tilfældigt, at der er en gynge, som kørestolsbrugere kan gynge ved siden af den normale gynge. Alt simpelthen indrettet, så vi tager højde for, at her skal alle børn kunne have det sjovt. Her skal alle børn kunne være med. Og jeg håber jo, at vi med Cirkus Summarum dels kan inspirere forældre, men måske også børn til at se, at det er faktisk sjovt, når alle er med. Tænk, hvis det var sådan alle steder i samfundet. Det ville være fantastisk. Ja, han er god. Det ville jo være fantastisk. Ja, og Simon han siger det jo så fint. Nu tænker jeg, at jeg lige vil prøve at dykke lidt ned i, hvad det er sådan helt konkret, vi forsøger at gøre ude på pladsen for at skabe tilgængelighed på Cirkus Summarum. Først og fremmest så har vi jo vores fysiske aktiviteter, som jo er legeaktiviteter i alle mulige former og farver. Gynger, hoppeborg, aktivitetsbaner, vandshow, alle mulige ting. Så man kan komme og lege med 2 timer før forestillingen og få fyret en masse krudt af, inden man skal ind og sidde stille. Og som Simon han viste der, så har vi vores gynge for eksempel, hvor man har mulighed for at prøve, når man sidder i kørestol. Vi har også en hoppeborg, vi har også en vandaktivitet. Altså alle ting, vi laver, tænker vi tilgængelighed ind i. Det gælder både de ting, vi selv laver, og det gælder også, når vi har nogle kommercielle partnere på pladsen, som kommer og gerne vil lave en aktivitet. Så er det også et krav for os, at de skal også tænke ind i deres aktivitet, at hvis vi laver den her bane, så skal der være plads til, at der kan komme en kørestol igennem. Der skal ikke være alt muligt, man skal hoppe over, fordi så kan det ikke være med, eller alternativt skal I hvert fald lave en anden vej udenom. Og der kan jo være alle mulige ting, og jeg synes også, det skaber også, altså når vi snakker sådan ud i vores partnerland, det skaber også bare nogle virkelig gode snakke den vej igennem, fordi jeg har i hvert fald aldrig oplevet, at vi har siddet ved en partner, der har sagt, nå, men det har vi da ikke lyst til. Altså alle siger jo, når man kommer og fortæller om det, sådan, jamen selvfølgelig skal vi lave den her aktivitet tilgængelig. Men de sidder måske ikke et sted, hvor det er noget, de har fokus på i deres hverdag, eller det er noget, der sådan fylder i deres almindelige arbejde, kan man sige. Nu har jeg bare lige et par eksempler med. Det der var gyngen, som Simon talte om, og som jo også bare er et fint eksempel på, det er jo ikke konstant, at der sidder en i kørestol i den gynge der, men vi har den ude på pladsen hele tiden selvfølgelig. Og også i et håb om, at sådan, jamen, når børn uden et fysisk handicap går forbi den, så håber vi jo også, at de måske begynder at stille nogle spørgsmål til deres forældre og siger, hvorfor ser den sådan der ud, og kan det skabe nogle gode samtaler i familierne? Det kunne da være helt fantastisk. Et andet sådan meget konkret lavpraktisk eksempel er vores vandaktivitet her. Jeg ved ikke, om man lige kan se, at der sådan kommer noget vand ud. Det er meget vildere i virkeligheden, det lover jeg. Det er en relativt ny aktivitet. Jeg tror, den er 2 år gammel. Og før det, der havde vi sådan en stor cirkusvogn, der også var en vandaktivitet, men hvor man ligesom, der var trapper i begge ender. Så det var jo bare per definition umuligt at komme op og være med til den, når man sad i kørestol. Så da vi fik mulighed for at lave en ny, så skulle den selvfølgelig være tilgængelig. Og nu var jeg lige inde forbi vores praktisk koordinator inden og var sådan, Jakob, hvad var det nu? Altså, hvad var det for nogle overvejelser, du gjorde der, da du sad med at skulle planlægge den her? Og det er bare sådan, fedt lige at høre igen, hvor mange tanker, der egentlig går ind i det, fordi det er jo alt fra... Ja, tak. Perfekt.
Det er jo alt for noget med en vinkel på ramperne, der ligger under det træ her, der jo selvfølgelig skal være vinklet, sådan så der en kørestol kan komme igennem. Der ligger nogle rester også, der samler noget vand op. Jamen, de skal jo også kunne bære den vægt, en kørestol nu engang har. Vi snakkede også om, dengang vi skulle lave den, sådan, jamen, lad os lave dyser over det hele. Der skal komme vand nedefra, oppefra, alle steder fra. Indtil vi var sådan, jamen, der er noget med sådan nedefra i hvert fald, og en kørestol og noget, der bliver spulet. Det er måske ikke så smart. Så sådan, vi prøver virkelig at, sådan, at tænke det igennem, før vi går ud og producere noget stort, så flest muligt kan være med. Et lille eksempel fra vores partnerland her, det er Volkswagen, der har lavet sådan en bilbane med en vaskehal og Curaprox-tandbørster herhenne, hvor det er også bare et eksempel på sådan en bane her. Sådan, jamen, den skal I selvfølgelig lave, så der er plads til, at der kan komme en kørestol igennem, og så de også kan få en god oplevelse. Og nogle gange er det også rimelig simpelt. Altså Curaprox her, de vil gerne lave noget. Det er sådan et stort banner, hvor man kan børste bakteriernes tænder med deres kæmpe store tandbørster. Noget med, hvor børnene skulle kravle op og så børste de her tænder, hvor det er sådan, ja, men det er også fint, men man skal bare også kunne være med, hvis man er nede på jorden. Og så er det jo igen den der med sådan, jamen kan vi kan jo blive ved med at gøre mere, og vi er heller ikke altid i mål, fordi man kan sige, hvad hvis jeg ikke kan løfte min hånd, hvad gør jeg så her? Og sådan, det er jo måske sådan et sted, hvor sådan, jamen der er vi måske ikke lige helt i mål endnu, men vi vil da gerne arbejde på og se, hvad pokker kan vi gøre. Det var de fysiske aktiviteter. Så prøver vi også hele tiden i vores markedsføring og i vores kommunikation at bruge billeder af børn med muskelsvind, børn med handicap. Både når vi laver kommunikation online, men også ude på pladsen, vores skiltning og vores banner og sådan noget. Det, ikke at det nødvendigvis er skiltning, der handler om noget med et handicap, men mere igen for at vise det her med sådan, vi ser forskellige ud alle sammen og har nogle forskellige vilkår, og er der nogle børn på pladsen, der ikke ser det i deres hverdag, kunne det være helt fantastisk, hvis de spørger deres mor og far, sådan, hvorfor sidder han i den der stol, eller hvad det nu kan være. Så vi kan være med til at starte nogle samtaler ude i familierne. Og så igen det der med, sådan, vores fokus er jo selvfølgelig meget på muskelsvind, men vi prøver på at tænke tilgængelighed bredere end det. Så derfor har vi også tegnsprogstolkning på til en af vores forestillinger i Ballerup og en af vores forestillinger i Aarhus. For at man også kan opleve Cirkus Umarm, hvis man ikke hører så godt. Og der prøver vi jo også hele tiden at forbedre os og tænke tilgængelighed bredere og bredere. Hvad kan vi gøre for at imødekomme forskellige behov? Og det taler lidt ind i, nu springer jeg lidt i det, men det taler lidt ind i den her med, at vi forsøger i hvert fald, om ikke andet, at hjælpe der, hvor vi kan. Jeg har nogle seje kollegaer, der sidder med kommunikation og kundeservice, som altid prøver, når vi får nogle henvendelser, at se, sådan, hvordan kan vi hjælpe de her mennesker, der har nogle behov, som ikke lige passer ind i de kasser, man skal passe i for at gå til traditionelle Cirkus Umarm. Om det så er nogen, der gerne vil have en plads foran, fordi de ikke ser så godt, eller nogen, der ikke har behov for en kørestolsplads, men måske ikke går så godt, så gerne vil have en plads, hvor de ikke går på trapper. Sådan, hvad det nu kan være, der prøver vi at imødekomme det så godt vi kan, når vi står i situationen. Den sidste, jeg lige har med her, det er vores medlemsarrangement. Vi inviterer vores medlemsbørn, kalder vi dem, ind til Cirkus Umarm-forestillingen. En forpremiere i Ballerup og en forpremiere i Aarhus, hvor vi bare giver dem en skidefed oplevelse. Vi har selvfølgelig altid, vi har selvfølgelig kørestolspladser til alle vores forestillinger, men her der rydder vi ligesom hele den ene loge, som er de forreste pladser, og giver dem mulighed for at komme ind og sidde helt tæt på. Og så giver vi dem et meet and greet med artisterne inden eller efter forestillingen, som også er vores måde. Altså for det første er det en helt fantastisk, jeg har lige nogle billeder med her, hvor I kan se, et virkelig hyggeligt arrangement, og virkelig, virkelig fantastisk, at det sådan, så kommer de ind i managen, og så kommer artisterne ud, og det er skide hyggeligt. Men det er jo også vores måde lige at give dem lidt ekstra, fordi vi ved jo godt, at når de sidder nede i skolen eller i børnehaven og skal på udflugter, så er det jo tit dem, der måske ikke kan komme med eller ikke kan deltage på samme vilkår som de andre. Så at vi kan give dem sådan en lille VIP-oplevelse her, at de faktisk får noget, som ikke er muligt at få for alle mulige andre. Det synes vi bare sådan giver noget helt fantastisk. Og så giver det også bare noget, jeg tror jeg har et billede mere, så giver det også bare noget fedt for artisterne også, og holdet bag og møde de mennesker, som vi faktisk samler ind til og kæmper for. Så det giver bare noget godt hele vejen rundt. Yes. Time flies. Jeg tror, det sidste, jeg lige har med, det var også lige et eksempel på
at vi selvfølgelig også prøver, og det tror jeg også, I har talt om tidligere i dag, hvor jeg desværre ikke var her, at gøre, hvad vi kan, inden man kommer på pladsen. På vores hjemmeside sørger vi for, at den ligesom er skærmtilgængelig. Noget med kontraster, noget med størrelser, noget med farver på hjemmesiden. Og også det her med sådan tilgængelighedsspørgsmål skal ligesom ikke være gemt helt væk nederst i en eller anden FAQ, eller længst væk på en hjemmeside. Sådan, skal du bruge kørestolsbilletter, så er det noget af det første, du møder, når du går ind under praktisk info. Altså vi forsøger at få det frem, sådan, så det ikke er noget, man skal føle, man skal lede efter i 100 år for at få info om det. Og det håber jeg, at vi lykkes med. Men det er sjovt, når alle er med, men det kan også godt være svært, når alle er med. Og det er jo det her med, sådan, er vi nogensinde i mål? Det tror jeg ikke, vi er. Giver det noget ekstra bøvl, når vi sådan skal udvikle ting og have det for øje hele tiden? Ja, det gør det helt sikkert. Men i sidste ende er det bare 100% det værd, at vi kan få folk ind på pladsen, der kan få en god oplevelse hos os, og at vi kan skubbe til nogle ting, også blandt vores partnere og i vores samarbejder, og blandt vores gæster også, som ser tingene på en anden måde, når de er ude og have en oplevelse sammen med os. Så hvis jeg lige skal slutte af, så tror jeg, hvis jeg skulle starte forfra nu og begynde at kigge ind i tilgængelighed og så det som sådan en kæmpe, det er jo et stort emne, og hvor skal man starte, og hvad skal man gøre, og det kan virke helt uoverskueligt, så vil jeg i hvert fald nok starte her og begynde at italesætte tilgængelighed, både internt og over for partnere, for lige snart vi begynder at snakke om det, er i hvert fald min oplevelse, så bliver det meget nemmere at håndtere, og så finder man ud af, at der faktisk måske er nogle små ting, man kan skrue på, som ikke kræver et kæmpe ressourcerum eller mega mange penge, for at vi kan komme i mål med det. Og så det her med at være nysgerrig på behov, altså når folk skriver ind og siger sådan, hey, kunne vi lige, eller er det muligt for mig, eller kan vi gøre noget lidt anderledes, altså sådan at være åben over for, at sådan, jamen, det passer ikke for alle, at teltet åbner en halv time før. Det kan være, at jeg har et barn med autisme, der har brug for at komme ind og sidde lidt i stilheden, inden der kommer alle mulige andre gæster ind. Sådan, jamen, selvfølgelig kan vi da åbne op for det, hvis det behov det er der. Og så det her med at ture også og prøve noget nyt, altså sådan at sige, det har vi ikke prøvet før, men lad os prøve det sammen også, i stedet for sådan fra starten af at være bange for sådan, jamen, om hvis vi så ikke lykkes med det, så er det en kæmpe fiasko, men sådan, lad os teste af og se, om ikke vi kan få det til at du. Og den sidste der, et skridt ad gangen. Vi kommer nok ikke i mål på et år, vi kommer måske ikke i mål nogensinde med sådan tilgængelighed bredt set, men tag et skridt ad gangen og husk, at de små ting, de kan tit have rigtig stor betydning for rigtig mange mennesker. Det var lige de 3 slutråd, jeg havde med her, og så tror jeg, hvis også min tid er ved at være gået. Har jeg ikke ret i det? Perfekt. Tak. Et hurtigt spørgsmål fra nogen, så har vi tid til det. Hvis der er nogen, der sidder og brænder ind med noget. Ja, vi har dernede. Og Jeanette, du havde en håndholdt mikrofon. Det tror jeg fungerer. Ja, er der hul igennem? Ja. Godt. Jeg ved, at mine aktører de vil spørge, hvor mange børnefamilier i Danmark med et barn med muskelsvind findes der? Har I tal på det? Og det er ikke fordi, jeg selv er talfikseret. Jeg ved bare, at det er sådan noget, de vil spørge om. Fordi de bliver sådan, hvor mange mennesker snakker vi om? Altså i forhold til at så imødekomme behovene? Ja, om der er en forretning. Jeg ved godt, det er lige benhård business. Det er ikke mit hjerte, der taler. Men, ja, altså jeg har ikke svaret på stående fod. Jo, vi har, er det 3.000, vi har? Det sidder Dissing derinde og ved meget bedre end mig garanteret. Det er sådan noget, det er jo ikke, altså sådan muskelsvind er jo en virkelig lille sygdom, diagnose. Så det er jo ikke særlig mange mennesker, der er tale om, og det bliver jo færre forhåbentlig hen ad vejen. Så man kan sige, for os er der jo ikke nogen økonomisk gevinst i at lave tilgængelighed. For os så handler det jo udelukkende om budskabet i det og skabe altså hele Muskelsvindfondens vision omkring plads til forskelle. Så det er helt sikkert, når vi laver sådan en vandaktivitet der for eksempel, det er jo ekstra udgifter, men det har vi jo valgt i vores butik, at det er en prioritet. Også for de partnere, vi så får ind, der er det jo også bare et krav, at sådan, jamen, hvis du vil ind hos os, hvis du vil have den eksponering ud mod de 100.000 mennesker, som kommer i vores butik, så skal du også, altså ud af at du skal lave din aktivitet, så skal du lave din aktivitet, så den fungerer på den her måde, også selvom det vil koste lidt ekstra.
hurtig kommentar fra, du markerede, tror jeg? Eller? Nej, det var også bare for at sige, at det er jo ikke kun for børnene. Det er også for sådan en som mig, der kan tage mine børn med. Præcis, ja. Så det der sidste år stor ros for hjælp, og altså, folk de var så søde derude. Så stor ros. Dejligt at høre. Tak. Jeg tror, at vi ikke når flere spørgsmål. Tusind tak, Mia. Skal I give en hånd igen? Selv tak. Og vi har Martin Baks legnet op her fra Destination Vesterhavet, og jeg vil lade dig selv koble på. Jeg rører ikke ved det. Men det er noget også i det digitale, der er det noget, vi tit prøver at adressere det der med også forretningssiden i det. Jeg holdt for nylig et par timers oplæg om forretningssiden af det digitale. Og du kan sagtens lave nogle cases for det, og hvor det forbedrer meget bredere, end bare for dem, det er tiltænkt til. Det bedste, du kan gøre, er nok at tænke universelt design, når du kan, fordi så er det ikke noget, der begrænser til enkelte personer. Så åbner det kun op, og så får du flere med. Og så er det altid nemmere at tænke det ind fra start, end at have et eller andet færdigt. Så om ikke andet, så sæt ind, når man vil skabe et eller andet nyt, og så for det i hvert fald kommer med der. Flot. Som du træder vande. Altså, men du, jeg havde forventet en HDMI-stik her lige. Ja, en HDMI, men vi har, ja. Og hvis den kan kobles på? Den kan den godt. Den er bare trukket ud. Det er fordi, vi lige har haft en PC. Fedt. Vil du have en klikker? Nej. Jeg stiller mig slipper her. Ja. Og så skal vi bare lige se. Og så tror jeg, du skal op i skær, eller hvad? Nå. Den kommer her. Ja. Og så trykker vi præsentationsmode. Sådan. Nu er klokken 1:30. Jeg siger tak for en hyggelig dag indtil videre. Både til jer, der har stået for det, men også både de oplæg, der har været, og netværket. Det var en af mine hensigter med at tage turen fra Destination Vesterhavet. Det er altså helt over vest på Hvide Sande. Det er en bus tidlig morgen, og så kører man til Bramming, så hopper man på toget, og så kommer man til København. Og så træder man ud på banegården, og så går det op for mig, at Danmark er et lille land, men der er sakssus med forskel på øst og vest, og det er mega fedt. Så noget af det, jeg også vil fortælle lidt om i dag, det er bestemt ikke ekspertviden. Jeg føler mig faktisk ret ydmyg ved at stå her, også med det, jeg har hørt allerede inden. I dag har jeg haft lyst til sådan at omskrive noget manus, fordi det har været informativt at være her. Den efterspørgsel på information, der har været alligevel, det synes jeg har været ret tydelig, og det må jeg også gerne komme og rette mig på, hvis jeg har hørt forkert. Men det der med vigtigheden af virkelig at få beskrevet ting på hjemmesider. Kirstine, som var op og fortælle om turisme for alle, det er i bund og grund også sådan noget, som jeg om et år gerne skulle kunne sige akkurat det samme. For vi kommer i kølvandet af turisme for alle, og så skal lade os inspirere af deres. Så den bølge, hun egentlig taler om, er fuldstændig rigtig. Det er egentlig håbet, de insights, de får, dem skal de sørge for. Dem er de forpligtet til at give videre til os andre, så vi simpelthen tager det med rundt i alle destinationer. Og med det, så vil jeg fortælle den sjove historie i, hvorfor jeg så står her i dag. Fordi så ringer Jeanette til mig, og jeg ved, at jeg skal have fokus på tilgængelighed. I vil lige om lidt høre om en destination, som går ret godt på overnatningstal. Faktisk går det rigtig, rigtig godt. Der kommer mange mennesker ud på Vestkysten. Men at sige, at vi har haft en strategi for tilgængelighed, så vil jeg tage munden for fuld. Men så ringer Jeanette, og så siger hun, hvem skal jeg snakke med ude i Hvide Sande, der kan fortælle, hvorfor at det er så tilgængeligt et sted. Og jeg tænker, jeg skal have et projekt her om lidt. Og min oplevelse er ikke, at vi mestrer det helt vildt godt. Men der ringer en person og mener, at vi har brandet os godt nok i Destination Vesterhavet til at sige, at vi er et tilgængeligt område. Så jeg tager en snak med hende, og jeg synes faktisk også, at det var en god dialog. Og vi er begge to ærlige og ydmyge, og jeg fortæller også, at det her det er et nyt felt for mig. Og dialogen er rigtig god. Og så bagefter siger hun, ved du hvad, vil du ikke komme over til den her konference, vi skal have i København, og fortælle det, du lige sagde? Og så kan man godt der i øjeblikket blive grebet fuldstændig. Så jeg siger, jo, selvfølgelig kan jeg det. Lægger på, og så tænker jeg, hvad fiseren var det egentlig, vi snakkede om? Det er sådan lidt... Så mødes vi herude til frokost, og så siger hun, ja, så minder hun mig på det. Det var bare lige, jeg mente jo bare lige det der, og jeg har allerede glemt det igen. Bare for at sige, altså, jeg har sådan en korttidsudkommelse som en guldfisk.
Men det, jeg gerne vil fortælle om, det er, at vi har en konkret og lavpraktisk, mega god case i Hvide Sande. Og inden at jeg bare lige fortæller det, så vil jeg fortælle lidt om destinationen, og det med, at vi er en stor størrelse, og turisme er noget, der fylder meget i landskabet, der hvor jeg kommer fra. Det betyder også, at når det går godt nu, så føler vi os også forpligtet til at blive endnu dygtigere til os at lave nogle gode løsninger på tilgængelighedsproblemstillinger. Så det er under titlen Det muliges kunst, og jeg ved ikke, om I kender den her, men den vil I høre lidt mere om lige om lidt. Den her Vestled, det er en strandovergang. Men inden da, så vil jeg fortælle os, at vi i Destination Vesterhavet har en ambition om at være Nordeuropas førende kystdestination, mål på omsætning og gæstetilfredshed. Og grunden til, at jeg lige tager den med, det er, for jeg mener, at hvis vi skal have tilfredse gæster, så skal vi også have fokus på, hvad er det, de efterspørger, og hvad er det, der gør dem tilfredse. Og vi har mange forskellige målgrupper. Når det går godt, og når der kommer mange mennesker ud, så kan man også begynde at kigge på, hvad er det for nogle mennesker, vi gerne vil have mange af, og hvad for nogle vil vi måske ikke have så mange af. Og det kan lyde næsten racistisk at sige på den måde. Det er slet ikke sådan ment, men ment på den måde, at vi kan kigge på, hvad er det for nogle mennesker, som kommer ud i vores område og behandler naturen godt, som er respektfulde, som kommer af nogle af de samme intentioner, som borgerne også har med at nyde naturen, og af samme grund, så kan det gå i samspil med hinanden. Jeg tror, I alle sammen har hørt om nogle af de store europæiske hovedsteder, hvor overturismen jo er gået fuldstændig galt, og den lokale befolkning bor ikke i midtbyen længere. Og det er sådan nogle ting, vi skal have fokus på allerede nu, lige så vel som at vi skal have fokus på andre områder. Men så er det også noget af det, vi tager meget seriøst. Vi skal have tilfredse gæster, men vi skal virkelig også have tilfredse borgere i det område, vi driver destination. Det, der så er mega heldigt, det er også, at jeg er den overbevisning, at for at drive sund turisme, så skal man egentlig bare skabe ting for lokalbefolkningen. Det kan lyde lidt dumt, men det er der noget rigtigt over, fordi du giver ejerskabet, og det kan du også køre over på tilgængelighed. For vi har også mennesker i vores område. Vi er ikke kun interesseret i tilgængelige løsninger rundt omkring, fordi vi vil have flere gæster. Det er faktisk også bare for, at vi vil have, at de mennesker, der er der, skal have det godt. Så jeg kan godt lide, det synes jeg, at det kommer fint ind under vores ambition. Det går godt i turismen, og det har jeg lige nogle tal, der egentlig også bare vil sige. Altså, det går godt i turismen ude vestpå. Mia havde det dårligt med at så komme med sådan en ting, hun vil prale af. Jeg ved ikke, om det her er pral, men i hvert fald, jeg vil gerne synliggøre, at turismen i Vestjylland går faktisk rigtig godt. Vi har 10.800.000 overnatninger på et år. Sammenlignet med København, så kan man sige, at vi er dem, der kommer tættest på. Vi er dem, der har flest udenlandske overnatninger på et år. Det er så sådan et sted derovre i Vestjylland. Ved I alle sammen, hvor Spjald ligger? Bare for at tage sådan en... Nu har det været god til hånd. Er der nogen, der ved, hvor Spjald ligger? Er der nogen, der ved, hvor Hvide Sande ligger? Dejligt. Har I set Hvide Sande-serien? Også bare lige for sådan noget fedt. Men det er jo langt over vestpå. Så nogle gange så forbløffer det mig at se, hvor er det vildt, at vi har så mange udenlandske gæster, som kommer til vores område. Det er også en dejlig påmindelse om, at vi bor et sted, der jo har noget af det, som folk åbenbart kan lide. Og dem, der kommer til os, og de her udenlandske gæster, det er primært tyskerne, som vi også har været inde og berøre i dag. Det er dem, vi kan trække flest op af, og vi kan godt se, at de kommer på grund af naturen, roen og pladsen, altså det, at der er plads til at være der for sig selv. Og vi har jo de her kære feriehuse. Faktisk har vi 1/4 af alle de feriehuse, der bliver udlejet i Danmark, de ligger i Destination Vesterhavets regi. Det er egentlig ret vildt at sige, de ligger i 1 ud af 19 destinationer. Det er jo ikke for at prale, det er kun for at sige, at det er ret kompakt. Det er der, vi har lykkes i at gøre noget rigtig, rigtig godt. Vi har nogle dygtige feriehusbureauer, der har fundet ud af, hvilken service der skal til, for at gæster får lyst til at komme tilbage. Og der er også et andet ord her, som er rigtig relevant, som vi også har gået ind på. Fordi de bedste gæster, det er dem, der kommer tilbage. Dem, der har lyst til at komme igen, de har jo følt, at de har fået den information, der skulle til. Først så er de kommet, og oplevelsen har stemt overens, hvis ikke endda den har været bedre end det, de har forventet, og de har lyst til at komme tilbage. Og det her tyske, traditionelle folk, de kommer faktisk rigtig tit tilbage. Så vi har mange tyskere, der er kommet hele deres liv
op langs vestkysten. Forskellige steder, startede i Ribe, kommet længere opad, men sådan hele tiden bevægede sig og bare elskede at være i det område. Så jeg kan noget, og det er jo dejligt at operere i. Jeg har lavet, vi var nødt til at skulle have et Danmarkskort med, også så I kunne have en fornemmelse af. Hvide Sande ligger jo lige der på den jyske tange, mellem fjord og hav. Når man ser andre steder, så er det også ret unikt, og det er jeg ked at sige, det er simpelthen så lækkert at bo derude, at det giver god mening, at der kommer mange folk derop. Og jeg anbefaler jer alle sammen at tage en tur derover, hvis ikke I har været der. Som I kan se, så har vi en rigtig, rigtig fin gæstetilfredshed. Det er også det, der er dejligt. En ting er, at der kommer mange mennesker, men de udviser faktisk også en fin gæstetilfredshed. Når der står 96, så ser det rigtig fint ud. Falder den lidt, så tager vi det også meget seriøst. Man kan ikke hvile på laurbærne, når turismen også er blevet så primær en, indtægtskilde for de 2 kommuner, der er i destinationen. Hvor mange andre kommuner måske kæmper med at sige, at der skal man, lidt ligesom man med tilgængelighed skal bevise sit værd, så skal man også i turismesammenhæng ofte gå ind og argumentere for, hvorfor turismen er vigtig for et område eller en kommune, og nogle gange flere kommuner. Og der er vi jo heldige, at vi har med 2 kommuner at gøre, Ringkøbing-Skjern og Varde, som godt kan se, at det her det er noget, der giver arbejdspladser, og det giver omsætning i kommunekassen. I 2025 så genererede turismen 11.000 jobs og 13 milliarder kroner i omsætning. Det er tal, jeg slet ikke kan forholde mig til, men det er noget, der er rigtig, rigtig fint at vise, når man skal holde det op overfor, om man skal tage turismen seriøst. Det, der er dejligt, det er, at grunden til, at jeg også står her i dag, det er så fordi, at en af kommunerne skulle indgå et forlig omkring et projekt før, hvor man sagde, at der var noget, vi ikke var nået i mål med, så der var noget andet, de ligesom ønskede, vi skulle kigge på. Det vil sige, at det er et projekt, som ikke har været erhvervsfremme at gøre, som Christine lige nævnte, men som i bund og grund egentlig skal opfylde alle de samme kriterier. Hvis det er med erhvervsfremme at gøre, så skal man sørge for hele tiden at have deres logo på og vise, hvor pengene kommer fra. Og man er lidt bundet på, hvad økonomien må bruges til. Og vi får lov til at lave turisme for alle i sådan en lille pilotudgave, hvor vi kan læne os op af de gode indsigter og den rapport, som blev lavet i Turisme for alle-projektet, som I stadigvæk kører. Så det glæder vi os til. Tilbage til historien med Jeanette, fordi jeg skulle komme og fortælle om det her den her lokale lavpraktiske løsning, og det er den, jeg vil fortælle om nu. Jeg bor selv i Hvide Sande. På ingen måde ser det der særlig fedt ud, og så alligevel kan man godt se, at det kan noget. Der er klitter i baggrunden, men arkitekturen har vi fået at høre for mange gange, at der er ikke tænkt en rød tråd her. Det vil også være synd at sige, men det er et fantastisk sted at bo. Der bor 3500 mennesker i Hvide Sande, men om sommeren så ganger man det jo det op med flere hundrede folk, hvis man tager både syd og nord med af sommerhusområderne. Så det er jo helt vildt så mange mennesker, der kommer i den her by. Umiddelbart synes jeg heller ikke, den ser tilgængelig ud, men vi har at gøre med en havn, som skal opfylde mange krav. En havn, turisme, men der er også alt muligt andet. Der er offshore og alt muligt andet industri. Alt i alt er det bare et sammensurium af forskellige folk, der er blandet samme sted. Og noget af det, vi har været gode til i Hvide Sande, hvis I spørger mig, det er samarbejde. Det vil sige, at det er og lidt at sige, at der skal være plads til alle sammen. Fiskeriet har godt kunne se, at at de skulle blive med at have en plads, så skulle havnen finde nogle andre indtægtskilder. Og havnen kan godt se, at for at det er attraktivt for detailhandlen at ligge så tæt på havnen, så er det fordi, der er aktivitet i havnen. Hvis det bare var en død havn, så havde det samme interesse. Vi har eventuelt autokamera, der kan komme og parkere dernede. Og lidt det samme at sige, når vi er oppe i de her store tal, og sige, så mange folk, der kommer derud, så kommer der også folk med forskellige, og hvad var det ord, vi aftalte? Jeg var også bekymret for, hvordan jeg skulle sige det. Funktionsnedsættelse. Reduktionsnedsættelse. Tak. Reduktionsnedsættelse. Der kommer alle mulige folk. Så sådan helt automatisk er det faktisk bare, der er fundet en masse gode løsninger i Hvide Sande. Ikke nogen, vi har været gode til at skilte med. Det har vi generelt været ret dårlige til. Det er også derfor, de sender en konsulent som mig over, i stedet for selv at fortælle de mennesker, der faktisk har gjort noget. Det er ikke sådan en vestjysk mentalitet, at man råber højt. Det er virkelig ærgerligt, fordi det projekt, vi skal se nu, det er altså super spændende. I 2006, der kom Statens Kunstfond og sagde, at vi har udpeget Hvide Sande til at gerne vil lave et stykke kunst. Det hed Vestled. Det var 3 arkitekter. I får navnet på den lige om lidt. Fedt projekt, sagde I er blevet udvalgt. Vi lige have lov til at få lavet den her strandovergang
by til hav. Dengang var man en mindre kommune. Det var inden der var noget, der hed destinationer. Kommunen sagde ja tak, og så blev der smidt ret mange millioner i et stykke kunst. Kunstet hedder Vestled, og I må lige stå og kigge på det her billede og se, om I kan finde det, mens at, jeg lige læser, hvad kunst er. Og det er ikke for at træde, det er virkelig flot kunst, men det er bare for at sige, det her det er beskrivelsen af Vestled, som er kunstprojektet, der løber dernede fra, og så hele vejen herop til parkeringspladsen. Så det er det røde og det sorte, I kan se der. Vestled formidler adgang til strand og havnemole for alle, uanset fysisk formåen. Pladsdannelsen består af 3 dele, hvoraf de 2 første er bygget i 2006. Det er de her 2 her. Og det sidste færdig i 2013. I forbindelse med havnens moleudvidelse. Det er molen, der går ud her, så man kan komme sikkert i havn. Det har ingenting med kunststykket at gøre, men det er jo fedt, når man får det til at hænge sammen. Fra parkeringspladsen møder man en 1350 kvadratmeter teglstensflade, der ligger sig over landskabet. Det er det, I ser herovre. Og skaber forbindelse fra parkeringspladsen over klitten og ned til stranden. Selve teglstensfladens kant er en støbt betonkant, og de store røde tal har sit historiske afsæt i områdets gamle klitgård. Så derfor den røde farve, det er den gamle teglsten, som man brugt på klitgårdene. Anden del består af en bronzeskulptur beliggende ved foden af klitten. Det er den sorte streg, I kan se der. Skulpturen er 28 cm i diameter og 28 meter lang og fungerer som en bænk. Den ligger parallelt med projektets 3. del, som er en afrundet plint af mørkt tegl, der fører ud til molen. Værket er udført, og det her så her næsten kommer til kort, fordi det kan også virke som om, men jeg synes, det er kunst det her. Altså, I får også navnene på kunstnerne. Værket er udført af billedkunstneren Marianne Hesselbjerg, arkitekt og professor Carsten Joel Christiansen og landskabsarkitekt Torben Schönherr. Det er Vestled, og det er en super god nøgle til, hvorfor at så mange mennesker mener, at Hvide Sande gør meget for tilgængelighed. For den løsning, der er blevet lavet her, hvor alle mennesker har muligheden for at komme over de der klitter der, i et stykke universelt design, det er simpelthen guld værd. Der er så rigtig mange holdninger til kunstværket, og det er derfor, jeg også sådan trækker lidt på smilebåndet, så tror jeg nok, jeg har tilkendegivet, og kunst er jo meningerne og holdningernes losseplads, eller der, hvor man kan være uenig. Nogle af os ville aldrig vide, at det var det, de signalerede, hvis ikke vi havde læst sådan en beskrivelse her. Men funktionen, det gør, det er guld værd. For det giver alle muligheden for at komme over på den anden side. Så det, der er så sjovt her, det er egentlig, Statens Kunstfond udpeger Hvide Sande og siger, hey, vi vil gerne give jer det her. Og min oplevelse, jeg var en meget ung dreng dengang, var næsten fint med beskrivelsen. Vi vil faktisk gerne have muligheden for, at alle mennesker kan komme nemmere ned til det der kære vand. Så det, man laver i 2006, der kan man godt se, at det har virkelig en god funktion. Man kan se, at kørestolsbrugere bliver kørt om og bliver sat her og kan nyde udsigten. Da man så begynder på moleudvidelsen i 2013, det er der, hvor jeg synes, det er rigtig dejligt, at der sker noget fornuftigt. For der kan man godt se, at man simpelthen har muligheden for, at molen også skal blive tilgængelig for hele... Ulla har noget at sige fra god adgang. Jeg er ikke en lille dreng eller en lille pige, der ja. blev lavet. Grunden til, jeg skal lige skynde mig at sige, at grunden til, at det ligger der, er jo, fordi det er inden for havnens område. Ja. Det vil slet ikke kunne lade sig gøre andre steder, fordi vi må ikke bygge så tæt på kystlinjen. Det kan lade sig gøre, fordi det ligger der. Nemlig. Og så skal man også lige huske, at Hvide Sande Kommune fik jo en ret stor regning oveni, fordi der skal fejes sand hver uge. Det er nemlig fuldstændig rigtigt. Året, eller hele året, hvis man skal komme. Og det er der, hvor jeg synes, at det er en gave. Det er ikke bare en gave, og det er et godt billede på også, at Hvide Sande kan se, at det har en effekt, at man investerer i det her. Og det er min pointe til sidst nemlig. Inden jeg lige fortæller bare færdigt, for i 2013, da molen kommer her, der er det havnen selv, der siger, og havnens bestyrelse og Holmsland Kommune, der siger, vi vil sørge for at have sammenhængen. Så det vi kan se, der fungerer rigtig godt her,
det ville vi have bygget til, så det kan komme helt herud. Men det var, hvor der ville komme en driftsopgave i det. Katrine har et spørgsmål. Skal vi vente på en mikrofon? Ja. Jo, det er bare en tilføjelse. Altså, jeg synes, at det er et fantastisk godt eksempel på, at tilgængelighed ikke må være grimt. Altså, fordi tit, synes jeg, så er der mange, der opfatter tilgængelige løsninger, eller det er virkelig lækkert, eller hvis man ser en arkitektonisk bygning, eller ikke, eller man tænker, det bliver så besværligt, det bliver så grimt at lave det, altså de labeler det som grim. Men det der er jo integreret, og det har samtidig en funktion. Altså, tilgængelighed behøver ikke at være grimt, det kan faktisk også være kunst, hvis man vender det om og ser det på en anden måde, ikke? Så det synes jeg er rigtig fedt. Enig. Nu står der jo, det er ikke kunst, det er ikke mit citat, så inden den er jeg nødt til at fortælle. Da den skulle indvies, så var det hendes majestæt dronningen, der kom ud med hans kongelige højhed, prins Henrik. Og det er jo et fladt kunstværk, så inden at så kommer prins Henrik til at træde op på det. Det er en lille anekdote, men jeg synes bare, den er sjov, og den må simpelthen ikke dø, så I må gerne fortælle den videre. Han stiller sig op på det, og så kommer nogen hen og siger, du må ikke stå på det, inden at hendes majestæt har klippet det her fine bånd, så at vi kan betræde det. Hvor er det kunstværk, siger han så. Og så må en konsulent fortælle, du står ovenpå det. Og så siger han, og det er det, der er ikke mange, der har hørt det, men så siger han sætningen, det der, det er ikke kunst. Og det synes jeg alligevel er lidt fedt, at sådan en mand også kunne tillade sig at sige det. Og vi er super glade for løsningen. For samtidig med, at det er kunst og det er universelt design, så er det også en daglig driftopgave for havnen. Og fordi at alle kan se, folk kommer ikke til Hvide Sande kun for at få softicen eller købe fisken. De kommer til Hvide Sande for at få hele oplevelsen. Om man er dagsgæst eller man er der i længere tid, så er det så væsentligt, at alle kan komme til stranden. Så det kan havnen også godt se, at for at de skal have tilfredse detailbutikker i havnen, så er det faktisk vigtigt, at de gæster, der kommer, om man er endagsgæst, om man er gangbesværet, eller om man er der i 14 dage og genganger og været der for 30. gang, så har det bare en kæmpe betydning, at alle kan komme til vandet. Og det er noget af det, som vi kunne få folk til at samles om. Så når vi så skal ud og fortælle nu, at tilgængelighed også er interessant på et andet område, så fordi de har fået den gode oplevelse, de kan godt se, at det kan svare sig at investere i det, så er det faktisk lidt nemmere at få dem onboardet på at sige også. Og derfor skal I også sørge for, at jeres hjemmeside er godt opdateret, når I kigger på, når de skal derind og så finde informationerne. Så det er ikke kunst, eller måske er det kunst. Martin, må vi tage ja. Ja. Gå tilbage til dit fine billede. Fordi jeg har ikke været personligt i Hvide Sande, men jeg kunne godt tænke mig at vide, hvor er adgangen så til at kunne bade i vandet for en person med fysisk handicap? Plus en ting mere, ikke også? Når du nu kommer med båd til jeres flotte havn, det er ikke også? Har I så en lift i havnen, sådan så man kan blive liftet af båden, hvis man er kørestolsbruger for eksempel? Nu tillader jeg mig alligevel at gå videre til den næste. For det, som jeg siger, at vi har en lille udfordring, det er det samme vand, som vi kigger på der. Her har vi molen. Det kan se sådan derud. Og alle har faktisk en ambition om at sige, at det skal være muligt for alle mennesker at bade i Vesterhavet. Men det er virkelig, virkelig, virkelig svært at finde en løsning, som kan holde til de vejrforhold, der er derude. Og vi er faktisk nogle steder i mennesker, der ikke har givet op på den, og derfor også at sige, det er simpelthen også en håndsrækning til at sige, hvis I kan finde en god løsning, badebro, terræntæppe, alt af sådan nogle løsninger, vurderer andre mennesker er for farlige, når det er sådan der. I hvert fald med mindre at havnen går ind og siger, at de vil drifte hver eneste dag, at de skal tage højde for, hvornår skal den rulles ind, og hvornår skal den ikke være der. Det er et område, hvor sådan der kan det hurtigt komme til at se ud på grund af vind. Så er det et område, hvor sandfygning og salt i luften, at det simpelthen gør, at mange ting har en kortere levetid, end det har alle andre steder i landet. Så vi leder virkelig med lys og lygte efter den gode løsning. Ja? Der kommer lige en mikrofon. Tak. Hvad siger du? Gennem liften i havnen. Ja, og det sjove ved det her, det er, hvis vi så går tilbage og tager det andet billede, må jeg svare færdigt så. Vi vil rigtig gerne have løst det, fordi vi siger folk, det vi hører, det er, at folk vil bade i Vesterhavet.
En alternativ løsning er at sige havnebassin. Men er havnebassin og havet det samme? Det er jo så det, man kan stille spørgsmålstegn ved. Men alternativ, hvis man finder et område herover, som er meget mere roligt, men som er det samme vand, der kommer ind, så vil der være mulighed for at kigge på lift og sådan noget. Altså, nogle af de forretningsfolk, vi har ude i Hvide Sande. Forstår du mig? Jeg tænker på, hvis jeg for eksempel kommer med min båd, ja. og jeg er fysisk handicappet og har brug for at komme hjem i liftet af båden op i en kørestol. Ja. Har I mulighed for det i havnen? Altså, jeg er kæk nok til at svare ja, fordi jeg ved, at havnen vil løse sådan en opgave, men vi har ingen lift til det på havnen nu. Det, jeg vil sige med det område før her, det er, hvis man kommer ind i sådan et område, hvor det er mere roligt, så har vi mennesker i det her projekt sagt, at det er ikke pengene, der skal afgøre, om det her det kan lade sig gøre. Altså, det er at finde de rigtige løsninger til. Og også sådan en lift, altså det er jo egentlig bare mere at sige, hvor den skal være hen i forhold til. Men det, bådturister er ikke noget, som vi har fokus på overhovedet. Og ikke noget, jeg har kendskab til, at det er blevet efterspurgt på nogen som helst tidspunkt. Men det er et godt spørgsmål. Ja? Ja, jeg var jo så en lille pige, da det blev indviet, og jeg kan huske det rigtig, rigtig godt. Jeg kommer fra Skjern, og jeg har haft sommerhus i Hvide Sande hele livet. Så alt det her, det har været et kæmpe tema i min familie, og virkelig et rigtig godt attraktionspunkt. Du siger, at det er et åbent spørgsmål for den gode løsning, og jeg ved ikke, om det er den gode løsning, men jeg har et bud, der måske er spændende at kigge på for jer, fordi ved Nørre Vorupør, som er på vestkysten, lidt længere oppe, der er der et havbad, og det er ikke et havnebad, det er et havbad. Og det er universelt designet, så der er plads til, at alle kan køre ned, men det er også, fordi det er universelt designet, er det en enormt tryg måde at bade i Vesterhavet på, så det vil sige børn og kognitivt udfordrede mennesker har også mulighed for at deltage i at bade i havet. Og havbadet i Vorupør, jeg er glad for at høre også, hvis du kun har hørt som en god historie. Vi har faktisk hørt, at det ikke er så tilgængeligt, som man turde håbe på, men det er helt sikkert en løsning, som er det spændende. Jeg ser også det her som et pilotprojekt. Jeg tror også, vi er nødt til i hvert fald at så ture at gøre noget, og så se, hvordan det fungerer. Men havbadet har vi kigget på konkret og har fået at vide, det er for dyr en løsning. Altså at drifte. Men der er også... Ja. Lige præcis. Jeg har kun hørt det som en rigtig god løsning. Jeg er helt sikker på, at der også er udfordringer. Men selvom det ikke er den perfekte løsning, så er det jo i hvert fald værd at analysere, hvad der fungerer ved den. Ja, bestemt. Hej, måske en anden mulighed, også noget mobile sauna, eller sådan nogle bølmuligheder, som kunne være ved vandet, man flytte, som måske kunne være om de sommer- eller forårsmåneder. Kunne det være sådan muligt? Fordi det findes jo meget her i hovedstaden, eller også nogle andre steder i Danmark, og det, men jeg tror også, på Islands Brygge her, er der også de, der savner vågen om vintermåneder. Man kunne jo også kigge på den måde, at ligesom aktivere området hele året rundt med vinterbadning eller noget andet. Ja. Og det der, det kigger vi på. Det er også noget af det, måske også, lad os bare gå til afslutning også for at sige, det er netop det med at sige samarbejde om løsningerne, og havnebader det er noget af det, og sauna er noget af det, man vil tænke med i det her. Men det skal man selvfølgelig lægge de rigtige steder i forhold til os, hvor det vil være muligt, at alle kunne få mulighed for at bade i Vesterhavet. Det her, det må I meget gerne vende tilbage til mig med, hvis I finder på konkrete idéer, eller siger, der er noget, vi skal kigge på. Vi kigger også på vogne, der skal bæres ned til stranden, men det er for farligt med strømmen, også at lukke det ud. Altså bare for at sige, det er virkelig, hvor vi vil simpelthen så gerne løse den her gotiske knude, og så give den her mulighed i Hvide Sande. Når vi har de andre gode forhold for at komme til stranden, det er så roligt et sted om sommeren, så kunne det være mega lækkert, hvis det blev muligt. Og jeg tænker faktisk, at det var tiden, og det var kun, jeg har fået det ud af det, jeg vil have. Jeg er blevet inspireret og går herfra, både med det ønske, som jeg har hørt her, med information, men hør også mig lige at række ud til jer, der har mere erfaring med mig inden for det her område, og sige, hvad er det for nogle løsninger, der måske kunne være, der kunne gøre, at alle mennesker kunne have sådan en dejlig sommerdag ved stranden i Hvide Sande. Ja. Tak, Martin. Og vi har haft spørgsmål, og det er tid til kage og kaffe. Så vi tager lige et kvarter, og så skal vi over til
til Christian fra Brain Juice, som vi hører fra bagefter. Tak. Otte ud af 10 synes, det er svært at møde mennesker med handicap. Hvad? Det kommer virkelig bag på mig, at det er så mange mennesker. Det er skræmmende. Det er jo nok, fordi folk ikke sådan ved, hvordan de skal gøre op, hvis de møder en, måske en blind som mig, eller... Jeg tror, at folk har fordomme, at det handler om uvidenhed. Vi er jo alle sammen biologisk programmeret til, at vi gerne vil ligne hinanden. Også med et handicap er jo automatisk uden for den fællesnævner. De taler ikke til mig, men de taler til min hjælper. Når de opdager, at de ikke kan kommunikere med mig, så giver de bare op. Så går de bare. Det kan være grænseoverskridende, når folk sætter sig på huk foran mig, ikke? Jeg synes, det er meget svært og hårdt på en måde. Vores største gave som mennesker, det er vores medmenneskelighed. Man skal give lidt plads. Man skal også give lidt forståelse for, hvorfor man er lidt anderledes. Generelt hader mennesker med handicap med lidenhed. Vi kan godt lide empati. Brug den, når du møder mig. Det er i orden, du er nervøs, altså. Vi er ikke farlige. Vi er helt almindelige mennesker, men vi har bare nogle udfordringer. Jeg er bare kørestol, altså. Det er jo derfor, det hedder mennesker med handicap, altså. Jeg er et menneske, og der har et handicap. Men du kan bare sætte dig her. Der er plads. Hvis det er svært at møde et handicap, så mød mennesket. Så mød mennesket. Så mød mennesket. Så mød mig. Er der plads til mig? Som voksen fandt jeg ud af, at jeg har ADHD. Det har fået mig til at tænke over, hvornår man har et handicap. Om man kan leve et godt liv med venner, med kærlighed og i fællesskaber. Jeg synes, at min diagnose kan gøre det svært at være en del af fællesskabet. Også i min fritid. Det er ikke kun mig, der oplever udfordringer. Personer med handicap står oftere uden for fritidsfællesskaber sammenlignet med andre. Men er der mon nogen, der formår at skabe nogle rammer, hvor alle kan være med? Og hvad sker der, når vi fjerner barriererne for mennesker med funktionsnedsættelser og skaber inkluderende rammer? Er det så stadig et handicap? Jeg snakker med en spejdergruppe, en rollespilsforening og en håndboldklub, der gør netop det. Lyt med i anden sæson af Er det et handicap?
Udsendelsen afbrydes med en nødmelding. Vi advarer om et stort gasudslip i området. Alle skal hurtigst muligt forlade byen i god ro og orden. Myndighederne overvejer at slukke for strømmen i hele området på grund af risikoen for antænding og eksplosion. Du er nu nummer 79 i køen. Hallo? Hallo?
haft en lille ændring i programmet. Vi skulle høre fra Dorte Nørgaard fra Videnscenter om handicap, som skulle præsentere deres rapport om, hvordan museer bliver tilgængelige. Og hun er blevet møgsyg, og der er mange lige nu, der lige får det lige sidste i den sæson, og der er mange, der lige skal have det sidste med der lige for tiden. Til gengæld så vil jeg sende et link ud til rapporten, sammen med det materiale, der kommer ud efterfølgende. Og der er også et rigtig fint interview på Vimeo, tror jeg det ligger, som jeg kan linke til dem af jer, der havde håbet at se det. Den gode Lars Holm Sørensen, der var med her i paneldebatten, fik jeg hævet ind. Det er ikke første gang, jeg har lavet det stunt, om han kunne prøve at demonstrere en skærmlæser, og han gik med til det. Og teknik er en interessant udfordring nogle gange. Så i stedet for, jeg er også elendig til at holde tiden til mine egne events. Der er mange jern i ilden. Så jeg tror, at det hele måske i virkeligheden udligner sig selv lidt. Og derfor så har vi nu dagens sidste taler, inden jeg siger de afsluttende ord, som er Christian Søgaard fra Brainjuice, der vil tale om neurokvalitet. Værsgo. Mange tak. Det er altid svært at være rosinen i pølseenden, og jeg vil gøre mit bedste for at fatte mig i 20 minutters korthed, selvom jeg faktisk føler, at jeg har materiale til at kunne underholde jer i en 3-4 timer. Må jeg lige se en håndsoprækning på, hvem der er klar på det? Nej. Skal vi ikke love noget, vi ikke kan holde? Kære venner, jeg har et oplæg til jer i dag, som hedder Neurokvalitet, fremtidens kvalitetsstempel for kognitiv tilgængelighed i turismen. En lang mundfuld. Men grundlæggende så er det en 20 minutters fremvisning, hvor jeg snakker lidt om hjerners forskellighed i en oplevelsesøkonomisk sammenhæng. Og noget af det, som jeg gerne vil nå på de her 20 minutter, og jeg pacer lidt, det er, at jeg vil gerne lige give en lille introduktion i forhold til, hvad mener jeg, når jeg taler om neurodiversitet og neurodivergens. Hvad har det af relevans i forhold til vores tema i dag? Bare lige så vi er på bølgelængde i forhold til den terminologi, vi snakker indenfor. Så vil jeg komme en lille bitte smule ind på hjerners forskellighed, og hvorfor det faktisk kan være afgørende i forhold til turismetemaet. Der har jeg noget spændende, jeg gerne vil dele med jer. Så vil jeg gerne snakke en lille bitte smule om, hvad vi spotter af markedsbarrierer og markedsåbninger i forhold til oplevelsesøkonomi. Og så til sidst så vil jeg komme med et bud på noget, der hedder neurokvalitet, og mindst lige så vigtigt, hjernerne bag det her koncept. Allerførst så har jeg lyst til lige at sige, at oplægget her det bliver faciliteret af mig. Mit navn det er Christian Søgaard, og jeg er stifter af en konsulentvirksomhed, som hedder Brainjuice. Før det, der var jeg projektleder i økonomisk sammenhæng, og i dag der arbejder jeg med ledelse og diversitet med en ret bred palette, og jeg kunne fortælle rigtig, rigtig mange flere ting omkring mig selv. Jeg har haft en relativt krøllet sti, har arbejdet som klovn i et cirkus, har arbejdet som hospice-medarbejder på et børnehospice, har simpelthen været hele paletten rundt, været leder af et frivilligcenter, så der er simpelthen ikke den afkrog, jeg ikke har været i. Og det hænger lidt sammen med den måde, jeg tænker på. Det vil jeg gerne komme ind på lidt senere. Allerførst, så synes jeg, det er vigtigt lige at fortælle, at jeg repræsenterer et konsulentbureau med krøllede hjerner ved navn Brainjuice. Vi samarbejder groft sagt med erhverv og organisationer omkring neurodiversitet og arbejdsmiljøudvikling. Vi finder unikke hjerner og anvender deres, jeg plejer at sige, deres tunnelsyn eller deres hyperfokus, man kan også sige deres originalitet, til at skabe noget innovation og til at løse opgaver for virksomheder. Der er mange, organisationer, der er bygget på et stærkt fundament af succes og af power, men jeg plejer sådan lidt frækt at sige, at vi er faktisk bygget op på et fundament af personlig utilstrækkelighed. Mange af os er neurodivergente, mange af os har faktisk strugglet lidt med at passe ind i de neurotypiske rammer, som findes i vores samfund, og derfor så har vi i meget, meget høj grad, mange af os måtte hugge en hæl, klippe en tå, for ligesom at passe ind. Brainjuice er så bygget med den devise, at nu kunne vi godt tænke os at tage noget, som man i hvert fald i 90'erne betragtede som et mentalt handicap, og så prøve at dreje skiven, prøve at pivot lidt, og så se, om ikke vi kan tage den her såkaldte akilleshæl og anvende den til noget brugbart. Jeg kunne godt tænke mig lige at snakke lidt mere omkring det her neurodivergens og diversitet.
Allerførst så vil jeg lige sige til jer, at neurodiversitet, det betegner forskelligheden i hjerners funktion, og det siger man typisk, når man observerer på hjerner i en befolkningsgruppe, for eksempel på en arbejdsplads, eller i et land, eller i enhver sådan målbar sammenhæng, stor som lille. Diversiteten, når vi snakker neurodiversitet, omfatter både neurodivergente, men også det, vi kalder neurotypiske personer. Så det betyder faktisk, at vi favner bredt, når vi snakker neurodiversitet, hjerners forskellighed, men når vi er inde på neurodivergens, så betyder det, at vi snakker om hjerner, som ifølge samfundet og ifølge diagnostisering har atypisk karakteristika. Og bare lige for at give en meget, meget kort historisk kontekst, så begrebet neurodiversitet blev opfundet i slutningen af 90'erne, opfundet af en sociolog, som hedder Judy Singer. Og før det, der blev neurologisk divergens faktisk hovedsageligt betragtet igennem en medicinsk linse. En medicinsk linse. Og der var ikke den samme anerkendelse af de positive aspekter ved neurodivergens, som begynder at dukke op nu. Neurodivergens er derfor et lille emne, en lille tangent på klaveret i et bredt neurodiversitetsfelt. Så hvis vi har paraplyen, som I kan se på skærmen, så er neurodivergens sådan lige en side i forhold til det kapitel. Neurodivergente individer, de har det med at udvise nogle exceptionelle færdigheder. Mange har et utroligt hyperfokus, som de kan anvende til nogle magiske ting, når de får lov at slippe det løs på kreativitet, eller på problemløsning, eller i det hele taget bare på nogle særinteresser eller nogle specifikke interesser. Det er det, vi anvender utrolig meget i BrainJuice. Der kan også være nogle udfordringer i forhold til for eksempel social kommunikation, sansebehandling og organisatoriske opgaver. Så det er sådan lidt et trade-off, når vi snakker neurodivergens. Men det, som jeg synes er relevant her, det er 90'erne. Altså, vi skal ikke ret langt tilbage, før neurodivergens ikke var, hvad kan man sige, set i et særligt positivt lys, og hvor man snarere sidestillede en forholdsvis naturlig variation af hele den menneskelige forskellighed i hjernen med defekter og lidelser. Vi skal ikke ret langt tilbage. 90'ernes syn på neurodivergens er så rigtig, rigtig groft sagt, og det er mine ord det her, at det neurotypiske ideal i 90'erne, den lige landevej, det var bare vejen frem. Det var the way to go, og det var der alt det gode lå. Det neurodivergente var sådan set bare et besværligt handicap. Det, som sker nu, og det, som er rigtig spændende, og som jeg også gerne vil komme ind på, hvad det har af relevans for jer, det er, at vi er faktisk lige nu i gang med at opdatere vores 90'er syn på divergens. Det bliver meget mere anset som en rigtig, rigtig naturlig del af, eller en naturlig variation af det menneskelige sind, og som noget, det faktisk som vi skal til at begynde at rumme, vi skal til at embrace, vi skal til at udvise inklusion og rummelighed, og det er jo bare virkelig, virkelig dejligt. Men det mest interessante er, det er ikke kun sådan i forhold til diagnosesnak og udredning, og at vi bevæger os væk fra at tale om handicap. Det er også ved at ske på et, hvad kan man sige, et kulturelt plan. Så neurodivergens, det er ved at blive populært. Altså det er ved at blive et kulturfænomen. Og det vil jeg gerne komme ind på senere, hvad det kan have af rigtig, rigtig fede konsekvenser. Allerførst så vil jeg lige spørge, eller sådan retorisk sige, hvor mange er det egentlig, vi snakker om? Hvor mange snakker vi om? Jo, det anslås, at omkring 15-20% af Danmarks befolkning er neurodivergent. 15-20%. Og det er jo sådan relativt mange, når man sådan lige tænker over det. Og lige nu er det et relativt højt antal. Men når vi sådan kigger lidt ud i fremtiden, hvis vi sådan lægger nogle prognoser, hvis vi tør, så bliver det eddermame spændende. Fordi Gen Z, som er på trapperne, som er godt i gang med at overtage arbejdsmarkedet, og som er godt i gang med at hvad kan man sige, være de næste fanebærere i forhold til kulturelle anslag blandt andet, jamen der peger undersøgelser på, at op mod 53% af den nye generation identificerer sig som neurodivergent. Og så kan vi ikke lade være med at tænke, okay, hvis den kommende, den allerede eksisterende generation begynder at identificere sig som neurodivergent, og der går over 50% i den, jamen så kan man godt lægge en modig prognose, der hedder, jamen i fremtiden, så er den neurotypiske befolkning
altså dem, der betragter sig selv som normale, en minoritet. Det er eddermame interessant, især når vi tænker på turisme. Men den globale oplevelsesøkonomi, den er stadigvæk i høj grad designet ud fra et såkaldt baseliner-synspunkt og til en bred kam af såkaldt neurotypiske. Så der er et kæmpe potentiale i forhold til at omfavne den befolkningsgruppe, der omfavner neurodivergens. Så hvis ikke man sådan ligesom er helt vild med hvad kan man sige, ideologien og kampen, jamen så er der da i hvert fald en bundlinje at jagte i forhold til ligesom at gå efter en generation, som virkelig har det som et af deres værdier, det her med neurodivergens, at de identificerer sig med det. Så ikke nok med, at vi har en generation, hvor neurodivergensen overhaler det såkaldt neurotypiske. Vi har også en generation, som rent faktisk mere og mere får nemmere ved at blive udredt inden for for eksempel autismespektret og ADHD især, fordi i fortiden, der var der længere vej mellem individ, udredning, diagnose, end der er i dag. Så man kan også diskutere sådan, jamen, hvor meget af det er egentlig sådan, hvad kan man sige, sygdomsdiagnostisering, og hvor meget af det er en slags normalisering i forhold til samfundet. Så er det for det løber tør. Ja, tak. Ja. Det kunne jeg snakke meget om, men noget af det, som vi rent faktisk virkelig arbejder med i BrainJuice, det er, at vi anvender neurodivergente individer, både som medlemmer i vores organisation, men især også som konsulenter, der er ude og anvende deres neurodivergens i en eller anden form for konstruktiv sammenhæng. Og jeg kunne ikke lade være med at tænke, at nu har vi det her tema omkring turisme. Jeg rækker lige bagud i min egen organisation, og så laver jeg en stikprøvekontrol. Hvad siger de neurodivergente til det her? Hvad er der af barrierer for at komme ud og rejse og se sig selv som turist? Hvad siger de selv? En ting er, hvad man måler, men hvad siger selve målgruppen? Og i forhold til observationer omkring barrierer, så fortæller vores neurodivergente medlemmer og vores neurodivergente netværk til os, at der er sådan 3 overordnede ting, der går rigtig, rigtig meget igen. Det, som er en kæmpe barriere, det er det her med, at selve diagnosen er jo faktisk en medpassager, når man er turist. Altså, det er ikke en fritagelse. Så nogle gange, når der er noget markedsføring og noget salg, som beror på, at nu kan du komme herud, og så kan du rigtig få fri fra din hverdag, så er der et eller andet med, jamen, hverdagen er faktisk noget af det, der hvad kan man sige, dulmer den her store kontrast mellem diagnose og samfund. Så der er et eller andet i forhold til, at vi, når man ryster posen for et individ med neurodivergens og sender dem ud, jamen så selve det nye miljø og det her med, at man skal orientere sig i det nye miljø, det kan faktisk være med til at øge en kontrast mellem diagnose og samfund. Noget andet, de er inde på, det er, de synes ikke, at de findes, vi synes ikke, at vi findes som en målgruppe sådan helt 100%. Vi er stadigvæk ikke helt efterspurgte og attraktive. Ikke uden for det, som hedder deep travel, hvor man ligesom målretter ro og stillhed og meget af det, som allerede er blevet italesat fra nogle af de andre oplægsholdere. Altså, det er sådan meget direkte målrettet, men udover det, så er der stadigvæk en følelse af at være en lille bitte smule til besvær. Så der er noget på tale her i forhold til, en ting er den diskussion, vi har haft op til nu, som hedder, hvordan imødekommer vi med tydelig information, med ro og med stille zoner og you name it. Men noget andet er også, hvordan bevæger vi os væk fra den der addendum med PS, vi har det her, så I kan være her, og så over til en, I er faktisk meget attraktive som en målgruppe. Og den sidste, den har vi jo hørt før i nogle af de andre oplæg, det er skide uigennemskueligt. Det er der mange, der synes. Altså alene tanken om at skulle navigere i informationer, når man skal være turist, det kan være en barriere i sig selv. Så der er virkelig også et behov for klar information, og det er jo det, vi hører igen og igen. Og uanset om man identificerer sig som neurodivergent eller ej, så tror jeg, vi kan være enige om, at vi lever i et overinformeret samfund lige nu, så enhver form for informationsreduktion, det går for os alle sammen. Det er jo lige 3 stærke i forhold til, hvad mit bagland af neurodivergente individer synes er nogle af de største barrierer for ligesom at se sig selv som den, der booker den rejse, eller at være turist i en hvilken som helst sammenhæng. Vi skal også lige høre dem ad. Jamen, hvad har I så af forslag, kære venner, som egentlig kan forkorte den mentale afstand mellem, at man står som individ og springer ud og booker den her rejse?
Og der er der også sådan lige 3 stærke ting, jeg gerne vil fremhæve til jer, som rent faktisk overraskede mig, da jeg satte en finger på pulsen. Og det første, det er noget af det, som mange synes kunne være utrolig fedt, det var at have et pejlemærke. Og der snakker jeg ikke om IBCCS, autisme-certificeret personale nødvendigvis, og selvom mange af de her tiltag er virkelig vinder indpas og gør en kæmpe stor forskel. Jeg snakker mere om sådan et klart og identificerbart folkeligt tegn på, at en rejse eller en oplevelse, den er mere end bare neuroinklusiv. Altså mange siger faktisk, sådan rundt om kaffebordet, at det kunne faktisk være drønfedt at have en eller anden måde at kunne identificere, ikke selve rejsen nødvendigvis faktisk, og nu kommer det overraskende, men udbyderen som en, der dyrker neurodiversitet og neurodivergens. Og det overraskede mig faktisk relativt meget. Det her med, at det må gerne være et afsenderen, ikke kun produktet, men selve afsenderen må skide gerne være en, som arbejder aktivt med målgruppen, altså kalder målgruppen hid. Ikke nødvendigvis all-inclusive, men gerne targeted, altså specifikt. Og det er rigtig spændende. Og udover det, så svarede 86% af dem, vi havde i tale, at de vil faktisk gerne betale mere for en oplevelse, der udbydes med en målrettet kvalitet. Så det vil sige skræddersyede oplevelser til et neurodivergent sind, skræddersyede oplevelser til et middel med ADHD. Der er altså rigtig, rigtig mange i den her potentielt set enorme målgruppe, som overstiger det neurotypiske, som gerne vil betale ekstra for en skræddersyet oplevelse. Og så til sidst, og den her den er også interessant, synes jeg, og det er dejligt, at vi får den med i hele debatten omkring turisme, det her med, at et signalering fra en organisation, altså kulturel signalering, ikke nødvendigvis handicaporienteret signalering, men bare mere på det kulturelle som livsstil signalering, der er der virkelig et tegn på, at folk, som identificerer sig som neurodivergente, som folk, der tænker atypisk, anderledes, med diagnoser eller ej, de vil gerne kigge nærmere på en udbyder, som har en klar kulturel signalering med i sit udtryk. Og det fortæller os jo, at neurodiversitet, hele snakken omkring hjerners forskellighed og det her med, at vi tænker forskelligt, der er diagnostisering og stigmatisering. Det er en del af det. Det er rigtigt. Og det samme er tilgængelighedsdelen naturligvis. Men vi skal heller ikke ignorere, at hjerners forskellighed, altså hele det her med divergenssnak, det er blevet en mærkesag nu. Så det vælter frem, og det er blevet et tegn på progressivitet. Og min drøm, det er, at selve neurodiversitetssnakken, at den store interesse og den store bevægelse, der er både på arbejdsmarkedet og alle mulige andre steder for at inkludere og anvende, jamen det også kunne brede sig til, hvad kan man sige, sådan dem, der er fysisk divergente, altså dem, som på en eller anden måde har en fysisk divergens. Det vil jeg drømme om, fordi det er så positivt, den måde, man taler om inklusion og rummelighed lige nu, og de tiltag, der er på området, er super inspirerende. Så lad os få alt, ikke kun hjerners forskellighed, men menneskets forskellighed med på den her bølge. Det er min drøm. Så gjorde jeg det, at jeg satte mine konsulenter, vi kalder dem Brains, ind i Brainjuice. Vi tog det her netværk af Brains, og så sagde vi til dem, sæt jer ned og arbejd innovativt med et løsningsforslag. Det er noget af det, vi gør hver dag. Og det, som min Brains kom frem til, det var, at det kunne være rigtig, rigtig fedt med en eller anden form for kvalitetsstempel eller et begreb, som dækker over den kognitive tilgængelighed, altså som identificerer en service eller et udbud som værende venlig eller neurofriendly eller inkluderende i forhold til for eksempel autisme eller ADHD. Men det er ikke nok. Det skulle også være en tilkendegivelse af, at der er også en integration af selve kulturen og livsstilen bag neurodiversitet og neurodivergens med. Så det vil sige, det er sgu ikke nok at imødekomme ifølge mine Brains. Det er ikke nok at sige, vi er all-inclusive. Vi har ramperne, så at sige. Vi har accessibilityen. Der skal også være en kultur med og en livsstil. Altså, vi dyrker det her helt ind i sjælen. Og der satte vi igen fokus på 3 ting. Nu er jeg ved at løbe tør for tid, men jeg skynder mig.
3 sådan stærke i forhold til de neurodivergentes forslag her. Det første, det er naturligvis, hvis man er inden for turismefaget, så er det jo, eller et hvilket som helst fag, der er det rigtig, rigtig væsentligt, at en organisation burde showcase deres commitment. Nu er vi altså ude at snakke værdier, og ikke kun, hvad kan man sige, tilgængelighed som sådan, men værdi-showcasing. Det er vigtigt at showcase sin commitment til sagen. Tilgængelighed, neurodiversitet, igennem altså det udbud, man ligesom har gang i. Så det vil sige, at der er virkelig kommet et fokus på, at det ikke er nok at tilbyde accessibility. Du skal tilbyde accessibility, og så, hvad kan man sige, dit ildsjælegen i forhold til det. Både som individ, men især også som udbyder. Så er det også rigtig, rigtig vigtigt at koncentrere sig som udbyder om proaktiv kvalitetsarbejde. Så det vil sige, at en organisation bør fremhæve sit arbejde, men ikke bare som sådan en slags, vi er certificeret, det er fjong, bare kom, men mere at der er et ongoing projekt i forhold til neurodiversitet, at vi går lige skridtet dybere. Vi lægger det faktisk som et parallelspor ved siden af vores udbud. Så det vil sige, vi går ikke bare ind for accessibility, vi går faktisk all in og lægger det som et videreudviklende parallelspor ved siden af vores udbud. Så det er work in progress, så I kan godt se, at det ikke er et sprint for lige at vinge af, det er faktisk et maraton. Vi skal fortsætte kontinuerligt, og vi skal udvikle på det og få nye idéer. Og så til sidst, så er der mange, der ligesom fortæller mig, at jamen, der er sgu også livsstil i det her. Altså en organisation, der synligt integrerer neurodiversiteten helt ind i sin DNA, jamen det er dem, som egentlig bliver fremhævet som eksempler på fremtidens arbejdsplads lige om lidt. Så det vil sige, at der er en kæmpe gevinst i at walk the walk, og ikke bare gøre tilgængelig, men rent faktisk at sige, jamen vi gør det fremad i forhold til, at vi sender udbud ud i verden, som folk kan interagere med og købe, men vi gør det også indad og siger, vi tager tilgængelighed og neurodiversitet helt med ind i vores virksomhed, og så gør vi faktisk et nummer ud af ligesom at trække vejret igennem hele den linse. Så det, der overrasker mig rigtig meget i forhold til at tappe ind i de neurodivergentes meninger omkring turisme og omkring i det hele taget oplevelsesøkonomi, det er, neurodivergente kigger utrolig meget på organisationen bag udbuddet. Og det overraskede faktisk mig personligt en lille smule. Jeg tænkte, jamen, det man vel sagtens kigger på, det er, jamen, hvad er der af certificeringer i forhold til den rejse, man skal ud på? Altså, hvad er det for et hotel? Hvad er det, jeg kan opleve? Er det indrettet til mig? Men det er ikke hele historien. Vi ser en tendens til, at der bliver kigget på udbyderen. Altså, hvad er der af signalværdi fra den, der rent faktisk udbyder en rejse? Og der konkluderer vi, at et genkendeligt badge, altså virtue signaling, fra en udbyder, der arbejder med neurodiversitet på et dybere plan, det vil faktisk sådan prompte os til at vælge vedkommendes informationer, måske, eller i hvert fald opprioritere vedkommendes reklameringer og informationer over alle andres i et hav af overinformation. Så det er egentlig for at sige det her med, at hvis der er et lille badge eller en lille, hvad kan man sige, markør for kvaliteten af neurodiversitetsarbejdet fra en udbyder, så er der faktisk et incitament for at kigge den vej først som neurodivergent. Og når vi lige spoler helt tilbage til noget af det, jeg sagde i starten, at vi ser en tendens til, at folk, der identificerer sig som neurodivergent, jamen det er over halvdelen af Danmarks befolkning lige om lidt, så er det rigtig, rigtig relevant som organisation at begynde at kigge ind i, hvordan kan vi arbejde med neurokvalitet? Hvordan kan vi arbejde med kvaliteten af vores arbejde med hjerners forskellighed? Til allersidst, så vil jeg bare lige sige, hvis nogen af jer derude er interesseret i at samarbejde omkring neurokvalitet, så er vi altid i Brainjuice på udkig efter partnerskaber. Nu vil jeg ikke sige mere om det, men er du nysgerrig, tjek os ud på brainjuice.dk. Tak skal I have. Tusind tak, Christian. Det er tid til et spørgsmål, hvis der er nogen, der har spørgsmål. Bare lige stik. Det er okay. Ja. Katrine, du har et spørgsmål, og der kommer en mikrofon. Jo,
Jeg synes, der var rigtig mange spændende pointer, men jeg er nysgerrig på, om du har nogle konkrete eksempler. Altså, hvad er det konkret, man kan gøre anderledes, hvis man for eksempel gerne vil, som hotel, hvis man gerne vil være inkluderende? Hvad er det, man konkret skal gøre? Har du nogle eksempler på det? Jeg er bare nysgerrig, fordi du snakker meget overordnet. Men hvis man skal sådan blive helt konkret, hvad kan man så bruge som inspiration? Har du nogle gode eksempler, eller kan du pege på nogen? Jeg synes, mange af de første eksempler, der popper ind i mit personligt sind, de er allerede blevet nævnt i forhold til det her med at strømline informationsprocessen, men også at skabe kvalitetsudbud naturligvis. Så det starter jo med servicen, synes jeg. Og den del er jo der ser vi allerede en masse spændende tilbud, der ligesom dukker frem. Der, hvor jeg synes, der mangler noget, og grunden til, at det bliver en lille smule abstrakt, det er det her med at koble værdisættet ordentligt på det tog, der kører fremad. Så jeg synes, noget af det, man kunne gøre som organisation allerførst, det er faktisk at begynde at integrere arbejdet med neurodiversitet, og så forestille sig, at hvor vi før har sådan en vej frem, en vej frem, der hedder, alle skal være med, inklusiv neurodivergente, så sige, jamen alle skal være med, og så skaber vi 3, 4, 5 spor. Et, som hedder et ADHD-spor, et, som hedder et spor for autismespektret, et, som hedder et spor for alt, hvad vi kan komme på af variationer af det menneskelige sind. Og så simpelthen gå all in på det udviklingspotentiale, der ligger, ikke kun i selve bevægelsen, men i ens egen virksomhed. Så man ligesom brander sig selv som en slags forkæmper for neurodiversitet, også selvom man er DSB. Også selvom man er en metalfabrik, så er der et eller andet virkelig, virkelig utroligt spændende i at sige, hvad er jeres take på hjerners forskellighed? Hvordan gør I? Og ikke kun i forhold til turismefaget, og ikke kun i forhold til oplevelsesøkonomi, men også i forhold til, hvad gør I med jeres medarbejdere? Hvordan anvender I folk, der tænker anderledes? Hvordan anvender I hyperfokus og såkaldt superstyrke? Okay, tak. Der røg jeg hen op. Skal vi starte herover? Arbejder vi os ind? Ja, og jeg tror, det bliver det, vi har tid til. Jeg kan komme med et konkret eksempel, helt kort. Vi har en gut ude i lufthavnen, som er virkelig god til at kigge på scannet bagage. Altså, normalt så bliver man rimelig træt i bøtten efter et kvarters tid, som jeg husker det. Men han kan blive ved, og han kan finde alle de decoys, man lægger ind og fejl og sådan noget. Og ham har vi der fremhævet og gået meget ud med, og solsikkeprogrammet booster vi. Så det er i hvert fald en kæmpe force. Han er suverænt den bedste. Mm. Så altså, det er et eksempel. Det er et rigtig godt eksempel. Og Harvard Business Review har også lavet en undersøgelse, som ligesom indikerer, at et person, som er på autismespektret, kan faktisk være op til 80% mere effektiv end en såkaldt neurotypisk. Men det kræver, at rammerne er veldefineret. Så et af de steder, man også virkelig vil kunne starte med at gøre et godt stykke arbejde, det er også med at rammesætte, divergensen, så den kommer bedst muligt til udtryk. Tak. Og så havde du havde markeret der, tror jeg. Jeg vil netop spørge. Ja, der kommer en mikrofon. Jeg vil netop spørge, hvad du synes om solsikkeprogrammet, og om det, vi også kalder kognitivt udfordret, som lev, for eksempel folk, der har fået hjerneskade sent i livet, eller er født med det, og sådan noget. Ja. Det som er autisme og ADHD, det har vi styr på. Det ved vi godt findes. Og det er blevet en normal ting. Altså, min datter er først i 20'erne, og det er der bare sådan, er du ikke ADHD? Altså, det er helt normalt, og de ved præcis, hvordan de skal omgås hinanden. Der er ingen kontaktforskrækkelse eller noget som helst. Det har de fuldstændig styr på. Det ligger så lidt sværere til os andre, ikke? Som har levet længere. Fordi vi simpelthen ikke har viden nok. Men alle de andre kognitive, hvordan ser du med dem? Og solsikkeprogrammet? Ja, altså... Noget af det, som jeg er glad for, det er det her med, at man begynder at kigge på styrkerne frem for begrænsningerne. Og det synes jeg ser mere og mere det her med, at man er inkluderende i sin tilgang til det. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg sådan skal sige til det, for jeg har det lidt dobbelt med det. På den ene side, så er det rigtig, rigtig dejligt, at der er noget awareness omkring det.
På den anden side, så er der også en vis sådan, hvad kan man sige, stigmatisering forbundet med at skulle skille sig så meget ud. Altså, vi har været ude på besøg på en virksomhed, hvor de har en kæmpe høj fordeling af autister, men hvor i begyndelsen så var alle, der ligesom var identificeret som neurodivergent, de havde en anden farve t-shirt på end de såkaldt neurotypiske. Og jeg kan godt se de gode intentioner bag ved det, men vi skal virkelig være opmærksom på signalværdien i det. Fordi da man så fjernede t-shirtsene, og alle fik ens t-shirts på, det ændrede ikke så meget i forhold til hele, hvad kan man sige, den samlede kontekst i det, fordi alle var jo klar over, sådan, hvad det var, der var på spil, men det bragte bare, det forkortede afstanden mellem individerne, der betragter sig selv som neurotypisk, og dem, der sådan var på autismespektret. Så jeg synes, altså, jeg kan ikke udtale mig sådan fuldstændig klart omkring, hvordan det er. Jeg er glad for, at det får opmærksomhed, og jeg synes, vi kan arbejde endnu videre med det, og vi kan inkludere det i den her positive bølge, der er på vej nu i forhold til neurodiversitet. Men vi skal være rigtig, rigtig meget bevidst om, hvordan er det, vi signalerer. Altså, sætter vi nogen i et spotlys, hvor det havde været nemmere ligesom bare at fjerne forskellen. Jeg håber, det er svar. Tak. Ja. Jeg tænker, det er det, vi nåede. Tusind tak, Christian. Og vi hopper tilbage her. Bum. Og jamen, vi har ikke meget mere at sige her. Jeanette, jeg tænker godt, du må komme med op også. Du har også været med. Jeg synes, det var fedt, at der er kommet så mange, og jeg synes også virkelig, at når jeg taler med jer, det er det smule, jeg har nået det i dag. Der er nogle vildt fede samtaler derude, der er en fed energi, og der er rigtig mange, der man kan virkelig mærke, at I brænder for det her. Og det har været et af mine events, som jeg har glædet mig mest til at lave, fordi det er så væsentligt et emne, synes jeg. Kultur og turisme kan godt blive set nogle gange som sådan en blød værdi, og jeg synes, det er bærende sten i et samfund, i en civilisation. Culture på engelsk især er jo også altså definitionen på et samfund. Der ligger også noget identitet i det, når man snakker om kultur på den måde. Og jeg tror, at det bare er meget fattigt, hvis man underkender det. Der var meget snak om det under corona. Vigtigheden af kultur og turisme og de her ting, som om det er noget, vi kan skære fra. Men alt det her drift, der var fokus på, at samfundet kører, for at man kan gå på arbejde og tjene penge, og de her ting, at der er strøm. Men alle de her ting fører jo til, at vi kan have nogle oplevelser, der kan give noget til livet. Ikke? Så uden det, så alle de her andre praktiske, driftsmæssige ting, som nogle gange bliver set som så vigtige, det er lidt ligegyldigt, synes jeg. Så tusind tak, fordi I har været med. Vi er færdige med oplæggene nu, men I må meget gerne blive hængende, hvis ikke man skal hente børn, eller noget, hvis man har fået nogle andre til det, eller lufthunden, så bliv hængende. Der er mere kage, synes jeg kunne se. Der er mere kaffe, om ikke andet så om i maskinen. Det skulle være rigtig god kaffe. Så bliv hængende, så længe I har lyst, og fortsæt de gode snakke. Ja. Tak. Tak til jer alle. I er med til at gøre verden til et bedre sted, med at have fokus på det her. Ja. Tak for det.